Så er vi på. er der jingle, Martin? Skal vi prøve at få en jingle på? Jamen, ja, det er jo mit gamle udstyr, det her. Men tror det er den her? Kunne du finde os en jingle? Ja. Så kører vi. Og musik. Og vi håber, at vi går igennem. Det er det der kamera. Det er kamera 1, og så kamera 2. Det er over et sted. Men det må I spille senere. Er det Dyrsted, der har lavet den her? Det er Dyrsted. Dyrsted, ja. Dyrsted. Præcis. Velkommen her til Stemmer for Ådalens YouTube og Facebook, og for jer, der... Jeg synes, jeg kan høre mig selv. Det er, fordi du ser dig selv. Oh, er det mig? Det er, jeg tror, det er Peter Brix, der har den kørende. Okay. Det er en fantastisk start. Du er meget tilfreds med dig selv. Jeg sidder og snakker om noget helt andet, inden vi gik på. Nej, det mener jeg ikke. Sådan er det. Vi starter altid rodet, og det gør vi også her til aften, hvor vi laver Stemmer for Ådalen live transfershow direkte fra Ådalen på YouTube og Facebook, og det udkommer også som podcast efterfølgende. Og mit navn er Martin Davidsen, og med mig her ved bordet, vi sidder jo lidt ligesom The Last Supper. Og hvem er du? Vi har herude... Det er jo et ægte disciple navn. Præcis. Så det er nemt. Ja, Simon, ja. Det er vel faktisk... Gud, vi har det. Simon er også. Simon Peter. Ja. I er et kød. Ja. Vi har Simon Wohlmann, ja. Peter Brix, Morten Skov og jeg selv, Martin Davidsen. Vi skal snakke om OB's transfervindue og gøren og laden frem mod deadline her på transfervinduets sidste dag. OB's transfervindue er jo ikke officielt lukket endnu. Det danske transfervindue lukker kl. 24.00. Og vi skal lave en hel masse de næste par timer. Vi ringer både til Spanien og snakker med Søren Krog. Vi får besøg af Bjørn Vestrøm. Vi skal snakke med folk, der kender de spillere, som OB har hentet, og vi kommer til at gennemgå det hele. Og jeg vil faktisk starte med at sende dig ud af døren, Morten Skov, fordi vi får jo en særlig gæst lige om lidt. Ja, og, så vil jeg straks betakke mig. Ja, jeg anbefaler mig. Vi ses om lidt. Det var hyggeligt, du Martin, bare lige, det er jo meget vigtigt med indflydelseshøjde og ord skaber virkeligheder. Når du siger show, der skal vi måske lige... Vi er enige om, at vi har et konfettirør. Vi har et konfettirør. Det show-element, der er vel er det mest Det er det markante. Mest show-agtige. Ja, for der kommer jo ikke levende dyr. Nej, men der kommer en bjørn lige om lidt. Nej, det er tæt på jo. Ja. Ah, okay. Der kommer en bjørn lige om lidt. Og det kan jo være et show i sig selv, også med påklædning og så videre, det ved vi. Det er rigtigt. Så på den måde. Okay. Så det er fair. Det er bare for, at vi er enige om, at det er et show. Men vi kan jo godt sige showmæssigt. Altså, det konfettirør. Konfettirørene, reglerne omkring det. Ja. Det. Vi skal på hjørneniveau. Det nytter ikke noget. Vi kunne godt have skudt et rør med nogle af de gutter, der er kommet. Ja. Men det skal vi ikke jo. Det skal være... Vi er blevet enige om, at hvis nu Bjørn kommer ind nu og siger, at Greve han kommer hertil på en 3-årig. Så kommer den. Det giver et rør. Ja. Er det ikke sådan, det er? Altså, det kan ikke være der skal præsentere sin spiller on air, før vi skyder den af. Så er der et rør. Ja. Og man kan sige, og vi har to jo, så det plejer at være nok, desværre. Og på hjørneniveau, det handler jo ikke om hans fysiske appearance. Nødvendigvis. Det handler bare om, at vi får en ny drive. Han lige får skrevet en kontrakt. Til samlingen. Udsendelsen her på podcast og video og det hele, den er udbragt i samarbejde med Albani og tømmerfirmaet JM. Vi har deres ting i billedet her, og man kan læse om de to virksomheder inde på Stemmerfordagens hjemmeside. Nu taler vi jo i 4 timer, måske 3 timer, hvad ved det jeg. Jeg vil også lige name drop nogle af vores andre partnere, der er med i 2024 undervejs, fordi der har vi jo faktisk en breaking og en incoming ude på, over for jer. Deroppe på Rugårdsvej, Peter, hvor man kan slanke sig lidt undervejs. Nå, det kommer vi tilbage til. Det er rigtigt, ja. Der har vi en breaking på partner. Der er nogen, der skal i gang. Er vores gæst klar, eller? Han er forsinket. No. Det er spændende. Det er jo faktisk, har du en breaking? Hvad vil sige? Kan vi lige få en bjælke på? Bjørn er forsinket. Det er han jo ikke for sjov. Jeg har andre nyheder. Toiletbesøg. Du har andet bold.dk sidder lige med siden af. Ja, så de er også rykket herude. Bold.dk sidder lige med siden af. Ja, de er kommet. Det er fordi, det er på grund af det med Bjørn. Fordi han er forsinket? Ja. Okay. Det er gået hurtigt. Breaking bjælke, Bjørn er forsinket. Ja. Der bliver spurgt om vi har konfettirør med, og det har vi lige fortalt, at det er der, men det bliver kun skudt af, hvis der bliver præsenteret en spiller i løbet af udsendelsen. Så det her med, at OB har hentet 2 spillere, det bliver ikke markeret med konfettirør, men vi kommer selvfølgelig til at tale rigtig meget om det. Ja. Morten Skov, vi kan lige hurtigt opsummere, det der er sket i dag, det er, at OB har hentet James Gomes. Ja. I går der kom ham her, Myreskær ind. Ja. Hvad hedder han? Vilja Myra kom ind. Vilja Myra kom ind. Og så har det jo kommet nogle lejespillere tilbage også fra lejemål. Har OB jo, kan lige få den op på skærmen her, OB's januar transfervindue.
indtil videre, udover Myra og Gomez, så har de jo fået Yaya Boyang op fra akademiet, og så Max Finger, Akon Mokoli og Luka Kjermgaard kommer tilbage fra lejeaftaler, og så er der jo sendt nogle spillere, Peter Brix. Ja, jeg vil sige, min søn har meldt ind i chat. Nå, okay. Hej far, det er rigtig godt. Hej Emil. Det er dejligt at se, at det er ungdommen også... ja, kan jeg se, der sker meget på chatten. Nej, undskyld, hvad spurgte du mig? Jamen, det er dem, der er forladt OB her i vinter. Ja. Tyler Bure, Arne Mustafic, Sauli Väisänen og Buya Touré har forladt OB. Ja. Tre af dem på lejeaftaler, og Buya Touré, det var en kort fornøjelse. Og alle tre er jo også nogen, der næsten lige kommet til OB. Ja, det kan man sige. Altså, man kan sige, Bjørns, hvad hedder det? Han sagde romantik, eller hvad han kalder det, sentimentalitet. Sådan er det. Ja, sådan er det. Det sentimentale for ham, det gør jo, at det er jo ligesom, jeg ved ikke, at værfe den flue af hammen. Mm. Altså, det er jo spillere, man ikke kender. Altså, jeg kender ikke nogen af de fire. Største indtryk har jo været Sauli, efter den træningskamp. Han virkede som en super fed venlig fyr, da vi interviewer ham efter Helt vildt. Viborg, måske. Der var Charlie splitter et hold ad, hvor han er det ikke den kamp, hvor vi er ude på stadion. Det er jo det. Ellers så kender man ikke. Altså det er jo spiller der. Jeg vil ikke kunne huske dem om 2 år. Mm. Og det er jo så det nye, vi skal vende os til. Så det er jo de der halvårs legender. Ja. De er jo legender alle fire. De er helte. De er helte. De har spillet i OB's kæmpe helte. Trøje. Ja. Det vil vi jo alle sammen gerne prøve. Får de alle sammen Superliga-minutter, Martin? Kan du lige... Det tror jeg, de gør. Yeah. Jo, vi kan lige tage den igen her, at det er... Ja, det gør de da i den grad. Jo. Altså, Tyler Bury er op på altså, vel 20 sammenlagt eller sådan noget. Väisänen spiller jo meget i den første kamp, Anders. Väisänen er der. Nej, jeg tror, han har en halvleg eller sådan noget, faktisk. Tyler, sammenlagt eller i... Nej, Tyler har nok ikke fået en halvleg på tidspunkt. Jo. Han spiller også i Hvidovre. Åh, nå. Jamen, så vil jeg gerne rette mig selv og sige, at de er kæmpe legender. Man kan sige... Ja. Vi tager lige, vi skal nok komme til at snakke om nogle af de her ting. Nu tager vi lige truppen, som den ser ud lige her og nu. Det er stadigvæk en godt polstret trup, antalsmæssigt. Fire målmænd, 6 midterforsvarer, 5 backs, 4 centrale midtbaner, 6 kanter og 3 centerangriber. Og så er der selvfølgelig nogen, der er taktisk fleksible, eller sådan nogle ting hedder. Ja. Hvis vi nu skulle have et ønske, Peter, til at Vestrøm, han har 4 timer endnu. Ja. Hvor håber vi, at der kunne ske noget? Vi har jo den her skadesituation på midtbanen, som jeg synes er sus, som mine unger vil sige. Det er sgu lidt... Hvad betyder det? Det er SOS. Suspicious. Nej, jeg tror, det var SOS. Nej, suspicious. Det er sgu sådan lidt suspicious. Okay. Ja. Så det er lidt sus, at vi ikke har noget fra start. Altså, det var det, jeg blev glædeligt overrasket den anden dag. Det er jo godt nok lige om lidt, vi skal spille mod Viborg. Ja. Så det synes jeg kunne have været rart, men igen, jeg kan også godt forstå, hvis man kigger ind i et transfervindue i dag, i aften, og skal plukke en spiller, måske en halvårsspiller, som vi forventer skal kunne starte inden om 14 dage, og levere, så vil jeg vil også blive tøvende. Hvem finder man lige der? Ja. Fordi det var jo ikke planen, at vi skulle tilføje en femte til de der CM-pladser. Ellers så kunne jeg jo have brugt, at man... jeg kunne rigtig godt tænke mig, at man havde slanket truppen. Jeg tror ikke på, at det er godt at have så stor en trup. Jeg tror, der er balancen i en trup, den bliver skæv, når der er så mange, der ikke skal spille. Jeg havde sagt, at de ville have flere ud end ind. Og nu er jeg ikke så god til matematik, men det er jo... Er der ikke flest ind? Jo. Nej, det vil jeg ikke sige. Det kan jeg ikke afgøre lige på det billede. Jo, men det er der. Kan du ikke få det andet igen? Prøv lige at tage den anden igen. Du vil gerne have truppen. Eller, jeg har den her, undskyld. Men jeg tænker, det havde været rart for mig. Gruppe på noget leje, ud og spille. Mm. Selvén, tak for forsøget. Tilbage til Sverige. Måske på en leje. Få ham til at spille. Mukolli, det bliver aldrig rigtigt. Væk med ham. Måske endda, nu når vi fik Gomez ind, håber vi ikke, at Slotsager, han skal hverken til Real Madrid eller Kolding, eller nogen steder i verden, andet end OB, så kunne sådan en som Bojang, han kunne måske også spille et andet sted. Og så skal en af vores målmænd opsiges, udlejes. Det var sådan noget, men det når vi jo ikke i aften. Og det er jo sådan lidt den kedelige, at vi skal have nogen ud. Ja. Jeg kunne godt have tænkt mig en angriber. Jeg er fan af Finger. Jeg er rigtig godt i Fingers indsats, men jeg synes også, Kadri op og ned. Kjermgaard ved vi jo lidt fra nogle bulletinger, at vi har en træner, der godt kan lide. Så det kunne også bare være fedt. Han er jo den bedste historie af dem alle sammen. Ja, Kjermgaard. Ja. Baseret på træningsopstarten her. Præcis. Også hans, altså han er egen avl og sådan. Det kan vi jo godt lide.
Han ender med at lave den der gode lejeøvelse, hvis han nu bliver en fornuftig succes i foråret. Ja. Så er det den gode lejecase. Så er det den rigtig ud at spille, få lidt polstring. Så. Simon, du markerer lige. Jamen, det var kun, det, eller det var i forhold til, til nier-positionen, hvor Fingers status er vel ikke, at han er, han er vel ikke fedt til at spille lige nu, så du har jo reelt, altså en ung fyr, som vel nok ikke er tiltænkt starter. Jeg er med på, at det går godt i træningskampene, men det er vel også tredje gang, han byder sig til på Superliga-niveau, hvor det ikke er lykkedes de to første gange, og det kan jo sagtens være, at ja, det kan ikke sagtens være. Det kan være, at tredje gang bliver lykkens gang for Kjærumgaard. Og så har man jo Kadri, som er, er oppe i årene, er jo måske lidt hårdt at sige, men, men han har jo udløbet lige om lidt, og, og spiller jo nok færdig i OB, men, men, men er der jo ikke så meget længere. Så det er jo også en position, hvor man, hvis man kigger lidt ud over forårssæsonen, og kigger frem imod ja, den nye Superliga-sæson, så er det jo en plads, hvor OB kan blive udfordret. Ja. Så det havde jeg egentlig, jeg havde egentlig regnet med, altså jeg var i hvert fald ned af stolen, da, da de købte en ny keeper som den første signing. Når man sidder og tænker, at vi har en skadet sekser, og vi har en angrebsposition, hvor der er, synes jeg, ja, der er udfordringer. Ja. Så det er jo også sådan, synes jeg, en af historierne om det her transfervindue, den der målmandskabale. Det kan vi jo høre Bjørn om, når han nu ikke længere er forsinket. Jamen, men det er jo lidt spændende, at han er forsinket, Skov, fordi vi havde faktisk fået at vide, at han ville komme ind her ved 8-tiden, og måske endda sige, at de var ved at være færdige. Ja, det var... Og nu er han så forsinket. I hvert fald et kvarter, jo. Ja, så vi må se, om der er lige kommet et opkald, han skal tage sig i. Skal måske puttes derhjemme. Vi kan jo lige snakke, nu spurgte jeg dig før, nu spurgte jeg Brix før, om det her med, at hvad vi godt kunne håbe, der kunne ske ind, og Brix for os sagt det her med, at... at i den optimale verden fik man måske lejet et par spillere mere ud. Ja. Det kan jo nås endnu, men Norge og Sverige har åbent. Det kan det. Er der nogen, du frygter, at der har ringet til Bjørn og sagt, vi skal lige have ham der? Ja, vi skal ikke... Skal vi lige have trukket frem igen, eller hvad? Jeg kan ikke leve med en tanke om, vi sætter nogen for det, som jeg kalder startelveren. Som jeg tænker, at starte. Det har vi ikke lige nu overskud til pointmæssigt. Skal vi lige have lidt saft derude? Der blev spurgt, der blev spurgt til dig, om der er saft, og det kan vi jo bekræfte, at det er der. Vi kan, de står lige her. Jamen, jeg vil måske godt have saft. Skal vi have Cam 2 på, Andreas producer på, lige at få vist? Nej, jeg vil hellere have sådan noget saft. Noget af saften her. Nå, der er sponsorsaft. Der er jo albanisk noget. Men nej, mens vi lige måske kan klippe over. Kommer noget... det er måske... Det er sgu nok tættere på. Ja, der er noget OnlyFans til ølentusiasterne der. Men det er en kaos podcast allerede. Ja. Martin, du kan ikke prale et kæmpe udvalg. Nej, men vi siger det med Kat, er enig i at der er fint to slags. At nier position, at den hvor du mener spiller. Nej, han prøver at snakke fodbold. Ja, jeg prøver at snakke fodbold jo. Ja. Jeg kan godt skifte til det, vi havde før vi gik i gang. Nej, hvad hedder det nu? Ja, jeg kan godt se, at du siger med Kadri der, Peter. Men jeg vil sige, at jeg havde lidt nu Kadri et halvt år tilbage, og det tror jeg bliver hans sidste halvår. Ja. Et eller andet sted er jeg også meget glad for, at vi får en sidste kamp på stadion med Kadri. Og får den afrunding på det, end at vi havde sagt farvel her sådan i januar, smulm og mørke, og så var det blevet sådan ondeligt at komme tilbage for blomsterne af, hvor det lige passer ind i jeres kampprogram og vores kampprogram og en hjemmekamp. Og... Er vi ude i sådan en, den sidste legende? Altså med Kadri? I den altså trup her vi i hvert fald. Old school legende. Ja, fuldstændig. Jamen forever. Ja, altså, hvor mange kampe har han nået op på? Ja, nu skal du ikke stille sådan nogle friske spørgsmål, jo, men det er jo mange. Altså, det er jo flere hundrede, skulle jeg til at sige. 180 er mit hoftebud. Jamen det er noget, den stil, ikke? Okay. Det er nok... Det er der folk... Martin, han sidder lige og... Martin, han sidder bare og nyder det. Du kan det jo. Han ved det godt. Mange kampe har Kadri spillet, Martin. 258. Ja, det var sikkert det, jeg sagde. Han når 250 måske. Altså, hvornår får han vi det igen? Han har 250. Det siger 258. Men det er det, der er helt vildt. Og det er det, altså, er vi ikke ude i, at det står helt ret? Kadri skal jo ikke ud, han skal jo ikke tage pakke kufferten ned i Spanien i aften, og så tage til Austria Wien til et eller andet tosset sidste ophold. Han skal jo selvfølgelig hyldes på stadion som den sidste legende, fodboldlegende, vi måske får af den gamle opfattelse. Ja. Altså, der er over 200 kampe. Ja, og har scoret i, hvad er det, du siger, 4 år, 10 år, eller sådan noget. Fordi fremtidens OB-legende kunne godt blive sådan en træk. Og sådan noget, ja. Det er det. Og så er det jo det. Hvornår får vi det igen? Det frygtelige kunne også ske, at han skiftede til en anden dansk klub, og han faktisk kunne repræsentere en anden dansk klub med OB. I Superliga i hvert fald. Ja, jeg synes, jeg må gerne tage til B93. Det kunne sagtens være et bud. Det kunne godt være et bud, ja. Altså, det er en fremtidens OB-legende, er det en slot her, der spiller her nu en to sæsoner? Det er jo 40 kampe. Og kommer hjem og slutter?
efter en udlandskarriere. Lad os sige, at Oliver Christensen kommer tilbage om 5 år. Og spiller i 5 sæsoner. Ja. Ja. Så er det det samme. Så er det lidt det samme, ja. Ja. Men det er rigtigt. Men resten vil jo være, det vil jo være, det er jo måske, altså 100 kampe, det bliver sjældenhed, tror jeg. Altså men, ikke sådan. Men nu, ja. Nu drukner det måske lidt i saft, men det her med salg, altså Stotsager. Jeg har saft. Ja. Saft, undskyld. Stotsager, er du bange for, at det kommer et opkald på? Det er også, fordi vi kigger på, hvem jeg har. Men også, der har også været snak om Dietzson. Ja, men det er så også de to ind til salgbare spillere, jeg reelt kan se fra, som jeg sådan tænker, du kan få penge for. Så jeg vil faktisk ikke afvise, hvis du kunne sælge en Mikkelsen, kunne du måske også sælge Nico Mikkelsen. Men Dietzson og Stotsager, de to... Ja, Alhats kan også godt sælge for penge. Ja, okay, men ja, jeg tror stadig, at du der var en historie om AGF og Charlie Nuk. Ja, ham kan du også sælge for penge. Men det er sådan set ikke så. Det vi ikke, jeg vil være mere bange for Slotsager og Dietzson og Rami så jo det også, hvis det var det. Rami havde ikke lige tanker som salgsobjekt, faktisk. Lad du mærke til, Martin, hvordan den hævning bare blev fuldstændig ignoreret? Da du sagde, der var jo noget med AGF og Charles Nuk, det var der ikke. Det snakker vi ikke om, ja. Høre, det taler vi ikke om. Nej. Vi kan også sende et bud til AGF efter et eller andet. Altså, det er jo bare noget, de har slynget. Det er jo no chance in hell. Ja. Altså. Jamen, vi kan da godt. Skal vi ringe og lægge et bud på en, der spiller? Ja, jeg tog fejl med Kalfe. Der er en, der melder ind. Jeg har lige set 262 kampe. Det er flot. Det er virkelig flot. 4 fra. Og han får hvad? Får han 20 oveni nu, inden det stopper? Ja, i hvert fald 10-15 stykker. Jamen, jeg kan ikke tælle. 15? Ja, 15. De har 15 kampe til foråret. Ja. Kravler han også flot på listen? Over nej, 16 med playoff om Europa. Jo. Ja, og hvem er det, der siger det? Det er Benjamin, der siger. Ja. Når Benjamin midt op. Ja, men altså... Så er der faktisk gæster. Og du har taget mappen med. Ja. Jamen, det kan være. Nu får vi gæst. Det er Bjørn Vestrøm, der netop er trådt ind i vores lille intimistiske studie her. Efter næsten 17 minutters forsinkelse. Det er jo i hvert fald mindst 2 kontrakter, han har kunnet nå at lave. Og han har nu er det sådan, det er sådan et spørgsmål om konduite, om man spørger, hvorfor han lige... Velkommen til. Hej Bjørn. Du må gerne tage headset på. Hej Bjørn. Hey. Hvor skal vi her? Jamen, Andreas, han... Nå, han kører den derovre. Han kører den derovre, og hvis du også kan lave et skilt samtidig, Andreas, så er du dygtig. Ja. Bjørn Vestrøm, tak fordi du lige vil kigge forbi her til aften. Selv tak. Det er ved at blive en tradition. Ja, det er blevet det. At du kigger forbi på Transfer Deadline Day. Mm. Og de sidste par gange er du jo kommet, når du er færdig med at arbejde. Ja. Er det også det, der er tilfældet nu? Næsten klar. Vi har någonting fra akademiet som ska lejas ut eventuellt. Okej. Okay. Så det måske ikke för den här podden. Det er til Akademi-podcasten. Men det er stadig et arbejde. Ja, okay. Ja, det er jo egentlig det første spørgsmål her. Hvad er status på OB's transfervindue her klokken 20.17? Jeg ved det. Det er Superliga-mæssigt. Ja, precis, Superliga-mæssigt. Det er vel, at vi har taget 6 spillere ind og 4 ud. Ja. Det er vel status, tænker jeg. Ja. Og der kommer der til at ske mere her inden midnat? Nej, det tror jeg ikke. Det gør ikke. Der ikke. Okay. Nej, det er overraskende. Ja. Og er I tilfredse med det? Ja, vi synes, at vi har et stabilere hold end hvad vi havde inden vinduet åbnede. Er der noget, I gerne ville have kunne præsentere her inden lukketid, som så ikke er lykkedes? Det är svårt att säga. Alltså, om man undersöker en mängd möjligheter. Men föremålet för vinduet har egentligen ett varit att det inte ska vara ett stort vindu. Det har vi talat om. Ett annat föremål är också att vi har skiftat chefstränare. Vilket gör att vi ska också ge de spelarna som är i truppen och de som har varit utlejda en möjlighet i den setupen som vi nu har under Sören. Vi har dels justerat en del i spelstil och vi har också justerat en hel del i träningssetup. Och det hoppas vi att vi får effekt på de spelarna som vi har i truppen. Mm. Så att, utifrån det så har vi också sett in i att vi icke ska ha för stor omsättning i det här vindet. Okej. Vi har ju en massa spörsmål. Og der kommer også i vores live-blog, der er folk, der allerede spørger om nogle ting.
hvis vi lige starter med de to spillere, der er kommet sådan helt udefra, som ikke har været i OB før, det er jo målmanden William Myhre, og det er forsvarsspilleren Ramos Gomes. Målmanden først, hvad kan du sige om ham? Hvorfor har I hentet ham? Ja, det var när vi har talat mål, man talar ju om alla positioner, så är det, och sen så rankar man spelare och så finner man ut vad man skulle önska mest inom realistiska ramar förstås. Och då har han varit första valget för vår chefstränare och vår målmanstränare. Och de tänker jag är specialister på det. Så då har vi gått för det när vi har konstaterat att vår målmanssituation måske icke är så stabil som den kan verka när man har tre målmän på kontrakt. Mm. Sen vet vi alla från efteråret, men även nu i uppstarten, att Martin har varit lite in och ut ur både träning och kamp. Vilket betyder att då är det HC till mig. Och så har vi gjort en bedömning att Magnus Nilsson måske icke är helt klar till att spela Superligan än. Och det betyder att då har vi en målman som vi kan stola på. Och om vi då, om det sker som vi icke vill ska ske, att det sker något med han, ja, då har vi ingen målman. Så att då är man nöd till att agera. Och sen ska vi lägga till att vi har lockat in 9 mål på 3 träningskamper, vilket gör att vi syntes att det var ett gott tillfälle att investera och öka konkurrenssituationen. Ja. Peter, det är något av det där fyllt allermest sedan det senaste døgn här i OB, att OB har hentet en målmand och skapat en konkurrent till HC Barnard. Ja, og det er jo fordi, at man jo, når man ser det fra afstand, så er man jo ikke opdateret på, hvordan går det med en Martin Hansen? Hvad er niveauvurderingen af HC og niveauvurderingen af Magnus? Så man er jo sådan, jeg vil ikke sige, man er chokeret, men man tænker jo sådan, jamen, det var måske sådan en position, som selv os, der behandler OB meget, er overrasket over, at man også går ud i lidt et power move. For jeg har faktisk i vores tråd lidt slået slag for, at det måske er den signing, du har lavet, Bjørn, som er den på papiret stærkeste, mest sikre, for eksempel en Gigo, det er jo et talent, Gigovic, ja. Eller en Helander er en, det er altid sådan en men, det plejer du at sige, Martin. Det var kun en kort aftale, fordi han var så god. Han er så god, eller han er så skadet, eller det her, det er jo faktisk en top performer for en skandinavisk liga, som, hvor man siger, okay, vi har faktisk taget fra toppen af et hierarki i Norge, og man siger, okay, altså der er også sådan lidt et power move i det, så det synes jeg jo er stærkt, men det er jo godt for os at få baggrunden for, hvis man sidder med en målmand, så er det jo en no-brainer. Så kan man sige, at man kunne også have taget en ung, men I vælger så at konkurrenceudsætte i høj grad. Ja, vi har hele formålet for klubben i stort, tror jeg, även vad det gäller fans og sponsorer og bestyrelse og alt, har ju varit survival. Liksom. Vi måste bygga för det, och om vi är naiva i det och bara kun tänker potential och moské och vi får hoppas och så. Då tror vi att vi är farligt ute. Vi såg det med OB förra säsongen, som jag tänker hade en liknande självbild. Ja, det må man säga. Och det hade en 17-årig målman också. Ja. Så att det är klart att det har ju också varit en del av övervägelserna här. Så är det. Och sen har HC utlöp till sommaren, det vet vi om. Och då, ja, kikar vi in i vad är liksom, hur säkrar vi oss bäst? Kan vi starta successionen redan nu på ett måde som också gör oss väldigt starka på den korta banan? Och som sagt, ser vi på anfallsspel, försvarsspel, så ser vi nog att vi manglar stadigt defensiv balans för att säkra att OB spelar Superliga. Så det er, men det her med, han har selvfølgelig kontraktudløb til sommer, Hans Christian Barnard, og det ved jeg ikke, om du kan sige noget om, hvordan processen er omkring det, men det her, det er jo i hvert fald noget, der skubber til det her målmandshierarki, tænker jeg, at vi betaler ikke, nu har der været et beløb fremme om ham, Myhre, for at han skal ind og sidde på bænken. Selvfølgelig kan Barnard stadigvæk slås for sin plads, men det er vel et signal til, at Myhre her, det er ny første målmand.
ja, det är inte jag som tar ut hållet. Det är resören som gör, och så får, må vi se vad han väljer. Men det är klart att det är ett statement. Jag tror att vi... jag kan inte historiken i OB vad det gäller transfers, men jag tror nog att vi har slagit någon slags transferrekord nu. Så att, jag slår en rekord i... Ja, i transferpengar. Ja. Så är det nog. Så det är klart att det är väl ett signal. Men är det också, nu nämnde du målmanstränare och tränargruppen här. Har det varit ett önske från tränargruppen att styrka målmanspositionen? Ja, vi har ju ett rekryteringsutvalg, och där är ju Sören en del. Och det är klart att han är ju tätt samman med Lars Bjerring i det här spörsmålet. Och ja, det har varit ett önske att stärka positionen. Men vi kan ju också förstå på politikerna från Spanien, och det du också säger här med Martin Hansen, som ju i förlängde med i sommar, att det ser skit ut för hans fysik. Alltså att det... Ja, det var ju såklart icke planen att det skulle vara så. Och det tror jag ingen såg komma, icke Martin heller. Så att, det här är ju, det är såklart icke det vi önskar. Vi önskar att Martin ska konkurrera och vara den person som vi vet att han är. Just nu så har han det självfallet tufft, men vi tror att han kan komma på banan igen och vara en god konkurrent. Okej, för vi har ju också truppen här på skärmen, när du har den här föran. Nu är det 4 målmän, och Det tänker jag inte att det blir med att vara. Nej, så är det ju. Vad det gäller matchning så kan ju Magnus stadigt spela U19 som överårs, vilket väl är troligt att han kommer göra en hel del. Och sen får vi se i vilken grad Martin är möjlig att spela och konkurrera. Men det får framtiden utvisa. Har vi en liten sista spörsmål omkring målmannens ting här, de här? Nej, men det var bare sådan en sløjfe på det her med romantikken, eller vi har jo drillet dig lidt med det sentimentale og sådan noget. Han, HC er jo en, der betyder meget for det lokale. Det er jo en klart, kan man sige, ikke? Men det betyder noget for os med ham. Og vi havde lige, da vi sad og spiste, det kan vi jo godt sige, der havde vi Tony inde. Og den der, det må også være en, eller nu kan jeg spørge i stedet for, er det en hård beslutning? Er det en hård beslutning? Eller er man nødt til at se kynisk på det, at HC måske i et eller andet omfang er tæt på, men ikke helt god nok til at skulle være ham, der skal sikre en overlevelse, for eksempel. Altså, det må, I må skulle tage nogle hårde beslutninger også. Jo, men så er det jo. Ja. Og det er klart, det er jo hårdt, at vi taler om overlevelse, og om vi ikke behandler det spørgsmålet med respekt, då gør vi ikke vores job. Ja. Vi skal lige nå at spørge til forsvar, og også gerne omkring midtbanen, men du skal selvfølgelig sige til, hvis du skal videre og lukke nogle ting. James Gomes, ja. Hvad er baggrunden for, at han kommer til OB nu, og på en 5-årig aftale? God ålder, synes vi. Han kan Superligan. Det har også været en sånt ønske fra de spillere, som vi tager ind og har i truppen, at vi har godt forstånd, hvad vi skal tävla i. Han har også egenskaper, som vi synes er gode, både i en sån her trebackkedja, men även måske framöver, om vi nu överlever, så kanske vi går mot en fyrbackkedja igen. Och då ska vi ha spelare in som klarar att spela 2 centerförsvar, och det syns vi att han gör. Så att, han har många av de ting som vi har behov för, syns vi. Og der er vel også en god konkurrencesituation nu, når vi kigger på det centrale forsvar med 6 spillere. Nu ved jeg godt, at Bojanga er ret ung, men de 5 andre, inklusive Slotsager, har jo bevist Superliga-niveau. Absolut. Ja, og det er som vi vil have det. Det er perfekt. Og når du siger et rekordtransfervindue, det er også der har været lidt forskellige meldinger på forskellige sociale medier, om I har betalt for Gomes, eller om han er blevet ophævet nede i Sparta, eller hvad, men nej, vi har betalt. Vi har købt ud honom fra hans avtal. Ja. Absolut. Vi er overens med Sparta. Okay. Ja. Simon, hvad tænker du om det hele? Altså ned i den bagerste del af... Nej, du kan også... Bare... Om det hele? Ja. Jo, men jeg synes, det er et godt svar. Jeg kan også se, at der er mange af vores lyttere er interesseret i målmandssituationen og beslutningen omkring HC, der blev også spurgt til, når du nu siger, at han har udløb til sommer, er det så et udtryk for, at han ikke er i klubben efter sommer? Det ved jeg godt, du ikke kan måske sige så meget om, men det er i hvert fald noget af det, der sådan fylder og hjemfører det, som du har sagt, Peter, at det er jo en, som der er lidt ekstra opmærksomhed på hos vores lyttere og hos fansene generelt, så de er jo interesseret i,
hvad sker der med ham? Og jeg måtte også, jeg har da også tænkt over, altså, HC stod jo faktisk i en del i efteråret, og når man kan så sige, med et halvt år til udløb, jeg har da overvejet, hvordan han, at der så blev købt, altså en rekordsigning ind til hans plads, og der ikke sådan lige umiddelbart blevet forlænget med ham, så tænker jeg, ja, det kan jeg ikke, om du kan svare på, men nu prøver jeg bare at spørge, hvordan tager han den her situation? Ja, det vet jeg ikke, eftersom jeg sitter her, og jeg er ju i Spanien, men jag tror att han tar det hårt. Mm. Absolut. Och det är hårt att vara elitidrottare och ja. Utsättas för konkurrens. Det är superhårt. Men de som klarar det är de som överlever och det är de som blir bättre. Så är det. Men det är en del av det. Så att vi må se. HC har ny agent. Han ska träffa nere i Marbella när jag kommer ner dit. Okay. Så ska vi tala framtid. Så må vi se vad de har för idéer och planer. Bjørn, jeg fik, hvis du har tid, til et sidste, eller nogle sidste spørgsmål. Midtbanesituationen omkring Tribul, der er blevet skadet. Har du haft lyst til at lappe? Du har jo været kendt for at lave, få nogen ind på korte kontrakter til toppen af hierarkiet. Har du været fristet af det? Ikke så mycket. Vi har undersökt en del möjligheter och det har funnits möjligheter både på den korta banan och också lite längre. Men, alltså på central mittbanan? Ja, exakt. När vi ser på det så är vi nog i ett städ där vi också, ni ska tala tror jag med Sören lite senare, va? Ja. Vi får se om han bekräftar det jag säger, men jag tror att han räknar in Rami som central mittbanespelare också. Okay. Vilket betyder att det är fem spelare på två positioner, varav Köhler är långtidsskadad. Då. Positiva meldingar idag från han själv. På Köhler? Japp, på Köhler. Okay. Vilket glädjer oss förstås på ett personligt plan först och främst, men också att han måske kan vara tillbaka lite hurtigare än vad vi hade tänkt, vilket är gott. Så att vi ser väl framför oss från start i alla fall, nu har Max haft lite skadeproblem också, att det är Rami och Mané och Trebull som konkurrerar om två positioner centralt. Men det är ju så också tre, och den ene ska lära det. Alltså Rami Alhaj har ju inte spelat sådan en position där. Nej, han spelar mot Elfsborg. Ja, så det er en kampserfaring. Ja, ja. Det er rigtigt. Er det ikke usikkert, når du lige har sagt det her med målmænden, at hvis en til bliver skadet der, eller en karantæne, er I ikke tynde inde på den centrale midtbane, synes du? Med fem spillere? Nej. Hvor to af dem er skadet lige nu? Ja. Og så kommer det altid være med utbare spillere. Mm. Men nej, det synes jeg nok. Nej. Men er Max, ser I ham i øjeblikket, som har han taget nogle skridt frem? Altså i hans niveau? Udover han tager skadet selvfølgelig. Ja, precis. Så det må vi ju se när han är i full träning igen. Men vi har stora förhoppningar till Max, absolut. Det har vi. Men jag hörde ju så att säga, på trots av att I egentligen syns I gott kan klara med de här fem spelare till två positioner. Antalsmässigt är det ju också helt faktuellt riktigt fint antal. Men vi har ju kunnat följa med i medierna att det har varit historier om Hampus Findel och Ivar Forsum och Bjørndal från den norska liga. Og jeg ved godt, at rygtesmede, de lever af de her ting, men jeg hører dig sige, at de har overvejet og kigget på markedet, om I kunne finde noget til centralmidtbanen. Jeg har kigget på alle positioner. Okay. Så ser vi mod dem, vi har. Ja. Og så evaluerer vi tæt ind på hver dag, utifrån dem, hur vi ser ud i træning og hur vi ser ud i kamp. Og ja, resultatet sitter vi med her klokken 12 i nat. Der blev også spurgt til Helander og måske også Lotzer og forlængelserne af de to. Er det noget, I har arbejdet på at forlænge aftalerne med dem? Ja, man kan sige, at hvad det gælder samtlige spillere, som har utløb, plus Slots og Luka, så har vi sagt, at vi skal tale om det, så fort vinduet lukker. Lige så snart vinduet lukker, skal I tale med? Ja. Okay. Har du skulle afvise nogle bud på for eksempel Slotsager i det her januarvindue? Nej, inget konkret på Slots, men däremot så har vi haft konkreta bud på Luka, vi har haft det på Köhler, vi har haft det på Hellander, vi har haft det på Charlie. Och på Charlie? Ja,
Okay. Vilket betyder att det är ju en stor del av transfervinduet att också säga nej för att styrka den trupp vi har, för att ha kontinuitet i den idé vi har haft från start. Okay. Så att det har varit, ja, om man nu ser att det är hårt att det kommer in konkurrenter, så kan man också se att det är hårt för spelare att bli, om de har möjlighet att ta skritt uppåt i hierarkiet. Och där har vi valt att hålla i det avtalet vi har signerat. Jag fick bara lyst til, det med Charlie. Kunne man lokke dig til at ringe til AGF og byde, lad os sige, 2 millioner for Michael Andersen? Bare for at provokere lidt tilbage. Ja, jeg tycker, jeg, altså, vores selvforståelse har det jo godt. Ja, med, præcis. Men jeg tror nok, at de er nog seriøse og har en ønske om Charlie. Det tænker jeg nok, men vi synes, at vi har et arbejde at gøre med han i OB, inden han skal flytte någon annanstans. Ja. Og han skal vel også helst til udlandet? Jeg tænker, at han drømmer om det, og ja. Måske ikke Aarhus. Måske ikke Aarhus, nej. Godt svar. Sidste ting, Bjørn, fordi jeg ved, du skal videre. Der er jo 1000 spørgsmål, vi kommer til at evaluere bagefter og snakke og sådan ting. Men du sagde jo til mig for nogle uger siden, at flere ud end ind. Mm. Og så blev det ikke. Så blev det ikke. Nej, det ved du. Du kan ikke stole på mig. Kan jeg ikke det? Nej. Nu har vi det fra ham selv, venner. Nej, hvad tænker du om det? Altså, I er mange. Er I ikke det? Ja, jo, måske er vi det, men vi er også i en situation, där vi talar överlevelse, där vi skal träna gott hver dag, og det måske er ikke det her föråret där vi kommer ha mest transitionsträning av i historien vad det gäller OB, utan vi skal ha vuxna män som tränar och förbereder oss gott för de kamper som vi står. För det är hårda utmaningar vi står inför. Så att det är planen. Har det här också varit lite en reparation på dels de ting, I gjorde i sommar, men också den, jag syns ju när vi tittar talat samman, I har praktiserat den här stort spelarflow och många spelare och mycket potentiale, att här är det gått lite tillbaka till sportsligt först och regnskab i anden kategori og det er klart, mindre spillerflow. Det er lidt et gearskifte, synes jeg, i forhold til, hvad du ellers har stået for i OB. Jo, men så kan det jo være, men det handler vel også om, at man, om man då gør så, og så lykkes man at sælge, og så får man lidt medel, og då kan man investere i det sportsliga. Det er jo det, som er hela poängen med at sælge spillere. Det er jo ikke for, at det skal stå på mitt CV, utan det er jo for, at det skal gøre OB bedre. Så det er jo hela planen, och då syns jag att då har vi nog brukat medlen på ett klokt sätt, i alla fall på förhand. Sen får vi utvärdera om 5 år när avtalen är slut. Ja, det är ju det. Det är ju det. Det är det. Vi kan först evaluera när de inte är i klubben längre. Ja. Men vi ska ju evaluera Björn senare i vårt segment. Det blir mycket spännande. Ja. Men Björn, det var en faktiskt, där vi tände streamen, som jag huskar det, som spurgte. Nu må du rette mig meget, var det ikke egentlig chatten, der spurgte, er det her et udtryk for også det, du fortæller med rekord, har OB's samlede spillerbudget, at har det igen lige lavet sådan en lille bup, altså 10%, 5%, kan man sige, det er jo noget, vi følger meget med i. Er det dyrere at holde nu end i sommer? I har mange, kan man sige. Ja, præcis. Altså det er, når man lønekroner, ja, er det så, man tænker? Ja. Måske er det vel det. Det beror på lidt, hvordan man regner også, for det er klart, at om du... Sabi var også dyr. Vi ökar nog. Det tror jag nog. Det tror jag alla klubbar gör. Sen måste jag tracka, vi ökar i samma takt måske som AGF till exempel. Som är väl de som är liksom föran oss. De tror jag ökar mer än vad vi gör. Men hela poängen är ju att öka, för vi tror ju någonstans att man får det man betalar för. Ja, precis. Ja. Det är det. Der er rigtig mange reaktioner. Der er rigtig mange, der er glade for, at du kommer og stiller op her og svarer på spørgsmål. Der er et par stykker, der er jo, du kender fans, de er godt nok bekymrede for den nedrykning her, og der kommer ikke flere spillere. Nu bliver det farligt. Og, okay. Hvad vil du sige til dem, der er bekymrede? Man up.
Man up. Ja, men yeah. lite så. Alltså, kom nu. Yeah. Man ska inte tro att andra ska yes, lösa ting. Ja, precis. Så att nu får vi vara lite samman här. Ett hold en by, tänker jag. Ja, ett håll en by. Ja, lite så. Samman för klubben, för byn. Ja, lite så. Och det tror jag är viktigt i det här. Att det är såklart att man önskar alltid att liksom... Jesus ska komma ner och frälsa allt och så ska allting bli gott. Men det vet vi, så verkar det icke. Då hade vi vunnit Superligan redan och det gör vi icke. Så att det handlar om att alla ska göra sitt. Och spelarna är inställda på det, tränarna är inställda på det. Jag tycker också att ledelsen ända uppifrån har visat i det här vinduet att man tar det här på största allvar. Så att det är en fin uppbackning, syns jag. Okay. Det lyder godt. Er I tilfredse med det svar? Ja, jeg synes, det er fint. Vi hørte jo også til traditionsfesten Søren Krogs, ja. Braveheart tale, som den er jo den er alignet med det, som Bjørn siger, det der med at stå sammen. Og det tror jeg, folk er klar til. Altså det tror jeg, man skal ikke... Facebook er en ting. Facebook er en ting, ja. Og så kan man sige, man skal jo se på stadion. Altså vi skal jo, jeg håber, at folk også... selvom det bliver svært. Jeg forudser, at vi får en dramatisk forår, altså hvor det ikke bliver nemt. Altså jeg forudser, at vi får brug for, jeg tror dengang OB, der var et år, hvor de overlevede, der lavede de sådan en hel kampagne, altså sådan, hvor man stod sammen for overlevelse. Det kan også bare være, at vi vinder de første tre kampe, så er det jo overstået, men jeg tror, det bliver svært, så jeg tror, man skal finde sit fighterhjerte frem, også på tribunen. Det tænker jeg også. Ja. Bjørn, tak fordi du gav dig tid igen. Ja, kæmpe tak. Kæmpe tak. Og hvis du skulle få lyst til at drible ind forbi senere, hvis du har ja, vi sidder her jo. Så ved du, hvor du går ikke så langt herfra. Ja, ja, ja. Så. Vi har konfetti rør klar. Ja. Til og med det. Ja, men det er fint. Tak for det. Tak for det. Ja, og vi snakker lige lidt videre her, mens vi lige får lavet udskiftning ved bordet her. Og det er jo nyheden, det er at OB har lukket vinduet. Yeah. Og det giver jo lidt det giver jo sådan lidt skuffelse derude, men man skal jo heller ikke hente for at hente. Det er jo det vi nogle gange siger. Nej, ikke sige. Ja, der er tusind ting og ja, der er mange ting at tage fat i. Jeg kunne godt mærke undervejs, da der bliver redegjort for målmandssituationen, så synes jeg alligevel der kommer ny viden til og mening. Nu ved jeg ikke hvor almen kendt at det har været at Martin Hansen jo måske ikke kommer til at spille så meget mere. Det synes jeg faktisk, han siger her. Og, det er sådan skadet på ubestemt tid. Ja, ja. Og så kan man sige, nu spurgte jeg også selv lidt ind til det, og det er jo, jeg ved godt, det er elitesport, og det er sådan, det er, og de er vant til det og sådan noget, men jeg synes, at den situation og det forløb, der har været med Bernard, det er vi fandme været træt af det, hvis jeg var den unge mand der, som jo egentlig har stået, synes jeg, i de kampe, han har fået, ikke, men jeg kan så samtidig godt forstå argumentet om, at når man skal overleve i Superligaen, så skal man have en rigtig dygtig keeper. Og hvad er det, hvor mange procent af et fodboldhold er det en keeper af, Martin? 50% siger Viggo Jensen. Ja. Og der kan man sige, de 50% er måske... Ja, det er mange procent. Det er mange procent. men måske er de 50% ja, lidt, som der nu er kommet ind nu, lidt dygtigere end HC. Og den prioritering, den kan jeg sgu ikke rigtig være easy over. Ja, kan du svare. Vi får mange meldinger i feedet, kan jeg sige. Brix, han svarer lidt på skrift, og så tager vi også noget i tråden her. Morten, hvad hæfter du der ved i alt det her, som vi snakkede med Bjørn om? Jamen, jeg hæfter mig ved den meget sjove kombi, at Bjørn jo joker med, at man ikke kan stole på ham, men samtidig jo også er enormt ærlig i nogle af de ting, han siger. Han siger jo sådan nogle lidt interne ting. Ja. Også lidt om, at hvem der er, der har været inde over den her beslutning om, at der skal hente sin målmand mere. Ja. At siger jo faktisk, at der er en vis enhed i rekrutteringsudvalget om, at det er den vej, man skal gå. Mm. Han er atypisk åbenmundet. Ja, det er han nemlig. Ja, det er også der, og det er jo selvfølgelig også lidt for at sige, selvfølgelig skal jeg også sige, at jeg har opbakning til det her. Det er ikke bare noget, jeg har siddet og dikteret. Så, eller noget, jeg har gjort mod Søren Krogs ønske eller noget. Så han får også forklaret en enhed i ledelsen omkring holdet, at det er det, han er vejet i vel. Ja. Så vil jeg sige, at jeg synes måske lidt, at der bliver lidt efterrationalisering af, at det er super fedt med den midtbane der. Jamen, samtidig med, at han så også siger, at vi har prøvet forskellige ting, og vi har også hørt en del halvkonkrete rygter. Så det bliver måske lidt en efterrationalisering. Jamen, det er måske slet ikke så... Nej, så kan Rami også spille den. Og det kan sagtens være, at Rami kan. Han er en dejlig fodboldspiller.
Det er ikke det. Men det er jo ikke den oplagte løsning, og lad os da håbe, at Køler han er klar efter en af landskampspauserne. Yeah. Der er han jo ved at lave sådan en sådan er det. Ja, det er det jo. Og det holder jo ikke at sige, at... Der er fem til pladser. Nej, fordi det der reelt er, det er, at nu fik jeg så byttet rundt på vores tyske venner, men der er jo Tim Trebull, og der er Mané. Ja, der er to til pladserne. De to starter formodentlig i Viborg. Så har du Al-Hajj som en backup. Det kan også være en rotation under en kamp, altså hvis der er en, der går ud og sådan noget. Men det er jo alt for tyndt, fordi du kan også høre, Max har vi jo ikke set endnu spille på et niveau, hvor vi siger, nu, altså, du ved, samme logik, man bruger alle andre steder på banen, den er jo, at vi er meget opmærksom på, hvor alvorligt det her det er. Mm. Så derfor skal vi have kvalitet ind. Det er også derfor, vi har seks forsvarer, og vi kører rekordmålmand. Den tilsvarende logik havde været at sige, at vi har jo Bojang, så hvorfor skulle vi have hentet Gomes? Ja. Det er det. Altså, du kunne også hurtigt have lavet en navn eller en talmanøvre hernede og sagt alt muligt, men så det bliver jo en, hvor man kan sige, så, og vi ved jo sådan lidt, rygterne har været, at de har jo forsøgt sig her til den position, men man har jo så sagt, altså jeg tror da helt sikkert, at man har haft en mulighed, altså det er jo bare et spørgsmål om penge, altså ham der, nu ved jeg ikke, hvor god han var, ham der Hampus, men hvis man virkelig ægte ville have ham, så havde man jo også fået ham, så det er jo fordi, man tænker, at den går lige. Ja, den går lige. Men det er jo ikke, det er derfor, jeg er bange, for jeg havde kunne leve med det, hvis det havde været en kantposition, hvor man siger, den går lige. Mm. Altså man kan sige, Selvén, det har vi jo set, det er lidt op og ned, eller en Jenner havde også været lidt svag, hvis vi har solgt Dietzen. Ja. Men jeg havde været tilbøjelig til at sige, okay, så spar pengene der, men vores motorrum. Den centrale akse. Centrale akse, også i den, nu har vi jo ikke lige Dannelsløkke med i dag, men vi har jo vores fodbold. Vi skal over og kigge på det senere. Vores, det glæder mig til, når Simon også skal gennemgå. Vi skal gennemgå noget halvrum også to. Det bliver der meget af. Fordi der bliver meget med kvartrummene og trefjerdelsrummene. Og der bliver underdelsrummene. Underdelsrummene. Ja, også de rum jo. Alle rummene. Ja. Og der tænker jeg bare, der er noget her, hvor Bjørn kan selvfølgelig ikke sidde og ligge. Altså, han kan ikke bare folde sin kort og sige, at jeg har været elendig til mit arbejde i aften. Men de har jo taget en ægte vurdering af, at de der, de skal løse det. Ja, og de har formentlig også taget en vurdering af, at de havde de her penge at købe midtbanespillere for. Ja. De kunne ikke få de tre, de spurgte for. Præcis. Og det, de kunne få, det vi så ikke svare kvaliteten med det, de ville have. Men det er jo det der med, at de har jo haft en plan A. Okay, det lykkes ikke. Hvad med B? Hvad med C? D? Skal vi så gå ned på E, eller skal vi vente til sommer? Ja. Til sommer kan vi måske få plan A. Hvad er vores kontraktforhold til tyskerne? Jamen, Trebull er jo så til sommer, men Køler er tre år. Ja, Køler har to år tilbage, så til sommer. Men det er det der med, altså... Kunne jeg ikke lige få noget saft? Sidste... Så skal vi bruge den høje saft. Vi har jo også andre slags herovre. Gør det i Meissen, for eksempel. Må jeg bare lige sige en ting omkring det der med midtbanen og det der? At, altså sidste vinter, der sad vi også her, og han kom klokken 8 og lukkede, fordi de ikke kunne få det, de ville. Ja. Og så siger de jo så i sommer, da de præsenterer Ramel Hajj, ham vi gerne have haft i vinter, det kunne ikke lade sig gøre, så ventede vi et halvt år. Ja. Det kan jo være, at der så står men det har man så bare ikke med, at de gerne vil overleve i foråret, og han siger survival mode. Og det er her, man kan være rigtig fanagtig og være tvetydig på alle mulige måder. På en eller anden måde, så hader jeg også, at vores fodboldklub i gamle dage nogle gange købte spillere 23-30, så kom der et eller andet, som jeg har jo selv opfundet, gøjler. Så kom der sådan en fodboldrejsende med et eller andet, hvor vi skulle gøjle et eller andet CV op til. Han har engang været på akademiet i Celta Vigo og spillet tre underlandskamp for Burkina Faso. Mm. Og, det lyder sgu interessant. Jo, det kunne faktisk godt være. Og du ved, så kommer han op, og man siger, at han er 19 år, og han er egentlig 32 og sådan noget. Det skal vi ikke bede om jo. Altså, jeg kan jo meget bedre lide den... Jeg kunne godt have brugt midtbandsspillere, vil jeg godt helt klart sige helt højt. Men jeg kan godt lide den coolness, der er i, at man så heller ikke bare shopper amok i aften. Og gør alle mulige fjollet, fordi nu har vi, jeg kan ikke tælle, er det 28 i den her trup, Martin? 28. 28, det er del med mange. Så jeg forstår ikke, at man ikke har fået skibet noget ud. Altså, det forstår jeg måske ikke helt. Men det svarer han jo også lidt på. Lidt. Og siger vi. Men det ved jeg ikke, om det tænker sådan. Ja, de vil gerne have et træningsmiljø, med, hvor det skal være efter Mulan. Det er kun mænd, rigtige mænd, der kan bruges. Ja. Dejlig sang. Med Stjørsen, præcis. Men altså, ja. Hvis jeg lige må, en anden ting, som jeg noterede, men nu går jeg så lige tilbage igen til bagkæden, fordi han siger også, det kan jo være, at vi skal skifte formation. Nu har du listet den op sådan her, Martin, med Jeg tænker også, når Omsdag er ramt, så tror jeg, de skifter. Så kører det så lige. Tror du det? Så tror jeg, en ny plan. Skal vi prøve få et par mand derovre? Nej, det kan vi sagtens, Martin. Det, du siger bare til. Ja. Fordi, bare snakke videre, Simon. Jamen det jeg så sad og lurer på, og det er også lidt, fordi jeg læser med i chatten og ser alle OB's kamp, det er jo, at venstrebakken er jo et
synes jeg også lidt et smertensbarn for OB og har været det et stykke tid. Nu skal jeg lige have styr på min grafik her. Der har vi jo Mauritsen og Adelgaard. Og så sad jeg og tænkte, nu, jeg kender jo ikke lige Gomes, men er det så fordi, man vil bruge fire af de af dem, der er listet i en trebakkæde, altså hvor vi så flytter... Prøv at klippe det derovre. Hvor vi prøver, skal jeg gøre det? Skal jeg stå for det? Fordi det blev jeg i hvert fald en lille smule ligneragtigt den ændring. Hvis det er det, de går og træner på i Spanien lige nu, så synes jeg, det lyder spændende. Ja. Ja. Hvad siger altså Skov, der var jo mange ting, vi kommer til at tale hele aftenen, så vi kan... Jeg synes også, det er det, han får sagt om, at der er bud, de afviser bud på køler også. Det synes jeg faktisk var interessant, at vi fik de der på, for vi skulle ikke have været så bange for Slotte og Adidson, så. Men han er jo skadet. Ja, så kan du snakke samtidig. Men okay. Nå. Ja. Men ja. Ja, der var sådan set mange, der havde bud på. Men ikke Slotte, vel? Nej, ikke Slotte. Det var Adidson. Det var egentlig lidt underligt. Nå, du kommer lige. Yes. Han ender med at bekræfte Charlie. Ja. Og AGF. Ja, det er faktisk også en lille kvart breaking, at de har været så store assholes. Altså, hvad fanden? Altså, de skal da ikke ringe. Altså, hvad tænker de? Jeg mener det jo. Hvorfor ringer han ikke bare derop og siger, vi vil gerne byde 2 millioner, og så lægger han det til bold.dk, OB ud efter Michael Andersson. Ja. Det er sådan, man spiller det. Præcis. Nu prøver vi altså lige noget vildt her. Det er sådan, det er manager. Brix, nu har vi dig over ved, ved Dallas Lykkes spor her. Ja, ja. Ja. Hvad skal jeg gøre? Jamen, vi skal tage os igennem det. Er det ideel formationen, eller er det... Nu har jeg jo det der, hvor jeg sidder og murer over, hvordan fanden de vil spille med 4 nede bagved, og alle de forsvar, de har... Her der ser jeg jo den nuværende opstilling. Der skal vi lige bede Dallas Lykkes selvfølgelig ringe ind, hvis det er helt galt. Ja. Men det er jo den der 3 og vores wingbacks. Ja, præcis. Og så har du tyskerne herovre, hvor den ene så er skadet. Og så er tanken jo, at du har, og vi har faktisk prøvet lidt at color grade den. Vi har en Dietzson herovre. Ja, præcis. Og vi kører med, hvad hedder han, Al-Hatch herovre. Og så en mørklødt anfører. Det er den røde Kadri op foran. Ja. Og man kan sige, det må være deres, det må være deres overvejelse, det her med at skulle, hvis man skulle spille med, lad os sige, det er, hvad hedder han, den gode Rami El-Hatch her, så må det jo være det her med at finde ud af, hvordan skal man kompensere for, at man har en, der er fremadtænkende på den her position, fordi det, der jo vel er tanken med det her angreb, det er jo, at de her, når vi skal være gode og vinde nogle kampe, så skal de her jo med frem. Altså vores, giver det mening, kan man se det? Altså vores to kanter skal vel, vores to wingbacks, nå længere fremme. Det er jo i hele rummet. Altså, nå længere fremme de er, nu sjovere er det at gå på stadion. Ja. Og den mest sørgelige version det er jo, at vi kommer til at stå sådan her. Du må gerne gå det over. Nej, men det kribler, fordi det er jo præcis det, der skete, særligt synes jeg, under Jakob Mikkelsen, da det var allersværst. Så blev det jo det scenarie der. Så står det sådan. Og det er det, jeg synes jo, der bliver jo sagt meget om, det er mission overlevelse. Og mission overlevelse, det skriger jo, at det skal være det der, der sker. Det der, og så har du en ny keeper herinde. Og så kan de andre glemme at score. Altså, det er jo sådan, du spiller 0-0 hjemme mod et eller andet hold. Ja. Men det må jo handle om, at man jo skal have Dietzson. Han virker til at klare sig på egen hånd ret tit jo. Ja. Nu vælter de alle sammen. Men der har du... Det må være noget... Det, der bliver udfordringen med at have tyskerne, det bliver jo den ene af dem, han bliver altid stående dernede. Mm. Han flytter sig jo ikke. det gør han ikke. Jamen, og det hylder vi ham jo også for. Ja, det hedder tysk disciplin. Tribune har et strømhalsbånd på, så kommer med den. Fuldstændig. Bare stået for der sidder en agent og bare siger nej. Nej. Det giver bare en... Det giver, han skal simpelthen ikke bade efter kampene, fordi han ikke kan bevæge sig. Og det betyder... Altså, lad os nu sige, men, vi spiller med nogle gange har vi også, nu skal jeg lige huske, hele vores vindbak-kartotek. Der er nogle af dem, som jo ikke er glade for at komme frem, fordi man får også blottet sig selv. Ja. Så det vil sige, hvis vi bare er lidt presset i kampene, så driver de der vingbaks lige så stille, fordi noget af det, der har været, synes jeg har været vores problem, det er jo, når de skubber lidt over, og der så er en, der hænger, så kommer der de der diagonalbolde over. Så det er jo, det er jo stadigvæk de to vingbaks, og nu ringer Dallas Lykke bare ind, hvis det er noget vrøvl, men de her vingbakker, de skal jo dække de der kæmpe store sideskift, vi er blevet slået ihjel på. Så det vil sige, de to her, de bliver jo ikke hyldet for 3 indlæg, de bliver slået ihjel for ham der glider igennem en gang. Hmm. Så jeg tror, psykologien for to vingbaks i OB's nedrykningsforår, det er jo, at de skal passe på. Så jeg tror, at vores spil
Det bliver hernede. Danslykke byder lidt ind nu. Jeg kan ikke se det. Nå, de to kanter skal ind i halvrummene bag Katrik. Og det er helvede, Peter. Det er Andreas, du rammer ikke lige. Yes. Det som Danslykke mener her. Du træder i armene, Andreas. Det vi har, her. Vores kameramand, han kæmper lidt med at holde det nu. Det vi har her på det her bræt, det er jo et halvrum med de her Danslykke. Er vi ikke enige om det? De her firkanter, der skal vi have de her ind og løbe. Og det vil sige, man i princippet jo får, man tror jo feltet med tre, og det er derfor. Mere end man gør med en på den her måde, ikke? Så de skal jo ind og spille rundt, og det er jo det vi ser med Dilsen. Det er jo plads til din wingback, jo. Det er jo det, og det er jo det, det er den positive udgave af det system, det er jo, at alle kommer fremad, men undtagen han bliver stående, og han trækker offsiden jo ved den ene af tyskerne. Ej, de skal jo selvfølgelig fremad, gutterne. Ja. Men det handler jo om, at vi skal have vores backs med helt op og ligge et tryk, og så kan han ligge ind i feltet. Det er jo sådan, at vi vinder kampene. Der er, jeg kan se, vi er stadigvæk på i går, Martin. Du er gået på Facebook. Jamen, jeg skal lige skrive rundt der. Nej, men ja, jeg synes jo, den her opstilling, jeg havde nok også, hvis jeg skulle, du ved, var blevet slået ihjel, hvis vi rykkede ned, havde jeg også beskyttet mig selv på den her måde. Og det er jo en meget, meget nem måde, at man i en kampsdynamik kan komme ned og stå. Og man altså, må også bare sige, at vi har de kampe, vi har tabt, har vi jo primært tabt lidt. Altså, vi har ikke fået nogen store nederlag. Det har jo været 2-1, 1-0 og sådan noget der. Så et mål mindre en gang imellem, vi jo faktisk gør en verdens forskel. Og det er faktisk, når jeg sad lige derinde, jeg skulle sige det der med de der sideskift, det er jo 1-2 kampe. 1-2 kampe, jeg kan huske, hvor det er et sideskift, der taber kampen for os. OB, ja, nu står der ned for Jonas, jeg er faktisk meget, meget begejstret for tyskeren, så det, mit udtryk for, at tyskeren bliver stående, det er jo, at han er natur, er en ægte Daniel Lærke Ramming-spiller. Carsten Hemmingsen. Han bliver her, og han sætter en ære i at takle, og når han får den, så giver han den over 2 meter til ham, der står lige ved siden af. Han har ingen planer om at have visioner i sit spil, og det er jo det, der gør... Og det elsker du. Det elsker... Ja, altså, jeg kan jo godt lide det. Jeg ved ikke, hvor dygtig han reelt er, sådan, men han er det, vi også har brug for. Så kan man sige, kunne Køler have været 15% mere boks til boks, ja, det havde været en bedre balance, fordi han er jo en 5% mere offensiv køler. Ja. Tribul, det er virkelig svært. Men Peter, men han siger jo også, at det her, det er survival mode, så når vi når Romens dag, Morten Skov, så siger han jo, eller næste sæson, hvis vi er i Superligaen, som man siger, det er jo ikke den langsigtede plan, det der. Der vil det være 4-3-3. Ja, og så er man formentlig med. Så det vi tror... Kan vi vise det? Hvis, kan du? Hvad siger du, jeg skal jamen, vise? Jamen, så bliver det 4-3-3. Og så tror vi jo, at det er en Søren Krogh-variant, hvor det i stedet for 2-6, og måske nærmest er 2-8, så du vender trekanten lidt om på midten. Sådan der. Ja. Så passer det. Mm-hmm. Og så ved jeg ikke, så må Dalslykke melde ind, om han hele tiden skal, om de stadigvæk er halvrum i den her. Jeg træner kun nu 12 ude i Glamsberg, så jeg kan ikke svare på det. At de var mere kantspillere i den der. Ja, at de står bredt. Ja. Jeg savner stadigvæk, uanset hvordan vi spiller, der savner jeg stadigvæk også en, og det, nu skal man ikke være fejnsmækker, men hvordan fanden har vi tænkt os at angribe? Fordi jeg synes, med den anden position, hvis vi kommer ned og står med 5, hvad er det for nogle bolde, man spiller fremad? Jeg synes tit, vi får det der, hvor vi kører den rundt, og så får den en flækker. Og der synes jeg bare, der har vi Rami, der har vi en lækker spiller, som vi skal kunne finde i halv- og helrum og kvartrum og alt det der, fordi han... Ja, men det er rigtig meget sådan, det kan godt ligne det her. 4-4-2. 4-3-3, undskyld. I det rigtige. Altså, det er det, de ægte gerne vil. Og der kan man sige, det kan være, at tyskerne er på valg til sommer. Altså, de to tyskere, man kan jo godt komme af med en, man har kontrakt med. Det kan godt være, at man kigger på Køler og Tribul. Hvem? Ja, det er det. Det kan jo sagtens være, at Tribul er den rigtige i sådan et system der. Ja. For jeg kunne også godt se, i et kantsystem, der kunne jeg bedre se, at det hed X-tysker, nye 8'er, Rami. Ja. Altså, hvis Rami får brugt noget tid på at øve sig herinde i noget 8'er, så vi har to pivhurtige kanter, og Luca forhåbentlig, så er det ham, der brager igennem. Det og Max. System der vil også være mere et Charlie-system. Ja, 100. Så det vil det jo bare. Det vil det være. Men det er vel også, han refererer til AaB et par gange, også i forhold til Bernard-beslutningen, målmandsbeslutningen Skov, at de er bare totalt i overlevelsesmål, og det er derfor så mange forsvarsspillere som muligt. Ja. Og hvis de andre ikke scorer, som der er også en, der skriver, presrobrollen hele tiden. Og det er faktisk utroligt, at han ikke siger det, fordi det er jo
for fanden. Det er det er opskriften. Det er opskriften. Ja. Det er opskriften. Okay. Er det okay? Ja, du må gerne komme til det. Jeg gjorde, han siger tak til det taktiske værksted. Tak. Og tak fordi du lærte ham noget om det også. Og nogle praktikanter, der skal man op i armtræning derovre. Ja, hvor var det markant et øjeblik, da han lige beder os alle sammen om at række ryggen og man op. Ja. Og det kunne jeg se, der er nogen, der måske følte sig lidt provokeret af, at det er en reel bekymring, ja, det her med mødbanen. Det er jo en foræring til en bannertekst, hvor man siger så fort. Man up, ja. Han siger jo lidt, tag jer sammen. Jamen, og der skal du passe på det der med, hvad du så skriger af spillerne, når de har tabt 1-0. Efter en kamp. Må man ikke. Nej, man skal selvfølgelig ikke bare man op, når vi er så pivelendige, som vi har været. Altså, vi har jo ikke været. Jeg tror ikke, at vi har gået ind i et forår. Vi er ikke gået ind i et forår som så store oddsfavoritter til nedrykning. Det må der være nogen, der kan tjekke. Det tror jeg simpelthen ikke på. Så altså, det objektive marked mener, at vi er nummer 3. På nedrykningsbarometeret eller 4. Det er sådan lidt varierer lidt. Ja, men jeg tænker også Randers med dernede, jeg også trods alt. Jo, men ja, og vi havde også, jeg sagde det også inden sæsonen startede, jeg kan ikke huske, at der er en sæson, hvor vi på forhånd har været så store objektive nedrykningskandidater. Altså det år, jeg har været med til at se OB rykke ned 2 gange, og begge gange, første gang jeg så det, var det sådan, ej, der kunne det godt ske. Der var vi måske nummer 4-5. Og anden gang, der kan jeg huske, Poul Hansen tipper OB til sølvmedaljer, ja. Det år, vi rykker ned i 98. Det siger jo så også så lidt. Men altså, du ved, ja, selvfølgelig skal vi man op og suck it up, men det er jo ikke, fordi folk står og græder, men det er jo, fordi folk ikke er bekymret. Ja, det er en angst jo. Det er en angst. Hvad skal der ske med HC? Jeg tænker, han skal være anmålmand i OB. Ja, det er til foråret. Ja, og så indtil han ikke vil det længere. Han skal spille andet. Og så skal han andet sted. Han kan jo nok komme til Norge og Sverige, men det kan han bare ikke nu, fordi vi ikke har nogen anmålmand. Nej, det gør de ikke. Jeg har hørt noget med HC, at han er blevet tilbudt en forlængelse helt tilbage i sommeren 22, ja. Efter pokalfinalen, men at det er på ringere vilkår. Ja, mere bonus. Eller det er præstationsbetinget. Og den siger han nej til. Og så har han ikke hørt fra OB siden. Men nu siger Vestrøm jo så, at han vil snakke med alle dem med udløb, når han kommer til Spanien. Ja. Så det kan jo være, at det kommer et nyt tilbud til ham der. Men hvad er hans interesse i? Ja, det kan jeg ikke se. Han bliver da tilbudt det samme. Vil det ændre, vi har ikke givet sådan en transfervindende karakter her, for det kan vi måske også andre gøre, men vil det ændre vurderingen af transfervindende, hvis Vestrøm han i næste uge lige præsenterer en 1-årig forlængelse med Slotsager, Helander og Tribul? Ja. Det er klart. Altså, det er jo faktisk jo. Jo, det er jo sådan en samlet bedømmelse af hans arbejde. Ja, det er klart. Ja, så synes jeg, Helander har jo, altså der var bud fra Anderlecht, og han er sådan en, hvor man sådan, han er måske lige på en hylde lidt over OB, så en forlængelse med ham, synes jeg vil være super godt. Altså Slotsager, tror jeg, det er jo stadigvæk en, det er jo nok ikke for evigt med så talentfuld en ung mand, smutter jo på et tidspunkt. Og så kan man sige, der er ikke nok inde i maskineriet til at vide, om en forlængelse gør nogen forskel i forhold til den transfersum, der skal være, når Slotsager bliver solgt. Om der står 2 år på kontrakten eller 1 år. Når Juve vil gerne vil have ham, så ligger de jo nok de millioner, der skal til. Det er det. Nu tager vi lige om det næste halve times tid, plus det løse bliver noget ringerunde. Ja. Lige om lidt ringer vi til Nikolaj, der er stor AC Horsens fan, og som kan sige nogle ting om Rames, om Rames Gomez. Gule. Vil du spørge mig om det også? Derefter ringer vi til Norge og taler med en gut, der følger Strømskudsættet, som kan fortælle lidt om William Myhre, og derefter ringer vi til Søren Krog nede i Spanien. Okay. Så vi får lige, nu kommer der noget telefonsnak og måske noget videolink også. Inden da, Morten Skov, vi kører 4 quizzer i løbet af aftenen her, og så vi skal have et telefonnummer på skærmen, som man kan sende sit svar til. Et spørgsmål fra Morten Skov, og kan man svare på det, så kan man vinde en t-shirt og en stemmerfordagen plakat, og vi vil gerne signere den, hvis det er det. Det var en af de små sjove ting, man kunne... Ja. Fik du sagt, at der er en quiz for hver af os? Ja, vi har en skovquiz. Davidsen, Brix og en Woodman. Og så kan man vinde et eller andet. Ja. Og man kan også sige, man må meget gerne skrive kommentarsporet, I skal altså ikke skrive på min plakat. Altså, Nej, det skal jeg ikke bede om. Så er det også sjovt. Lad være at ødelægge den. Ja, lad lige være med at ødelægge den.
Og der bliver lige spurgt noget til billedkvaliteten. Det er, vi er afhængige af nettet, er godt. Og jeg kan godt se på min, at jeg har to streger på mit, nu er den tre igen. Men altså, der er noget der. Nej, men det er fordi, vi gør, Bjørn, hvad vi kan. Bjørn, han har skulle logge på et eller andet. Det er Bjørn igen. Ja, trækker noget bredbånd. Ja. Det er Wise Scout. Nå, Skov, vi skal have dit spørgsmål. Ja. Og så kan man sende en sms til det nummer, der står på skærmen, hvor man kan skrive svaret, og den der så svarer rigtigt. Og det kan vi så tage på den anden side af telefonen. Snakke ja, her. Selvfølgelig. Og jeg bruger jo selvfølgelig også til skamløst at promovere mit arbejde. Jo. Ja. Det ved jo, fordi at jeg har taget en ekstra præmie med. Jeg har simpelthen taget i næste uge, der er super lige premiere lige med lidt, men man skal lige have tiden til at gå ind til der. Og vi har premiere den 8. februar på vores store familieforestilling. Odense Teater, store familieforestilling, Momo og Tidstyvene. Og jeg har to premierebilletter med, så man kan simpelthen komme ind til premieren med sit barn. Vil man møde dig? Er du der? Man vil kunne møde mig, ja. Okay. Jeg vil være der. Okay. De er lige her. Men det kræver, at man vinder billetterne. Man må ikke bare komme. Man skal ikke bare komme og sige, man kender mig. Det skal ikke. Man skal vinde billetterne. Og spørgsmålet det er, på hvilket dansk stadion køber jeg altid to stadionpølser? Hvilket dansk stadion køber Morten Skov altid to styks stadionpølser? Okay. Mm. Og kan man gætte det, så skriver man til 53 70 71 16 med svaret og sit navn. Og så er det jo spændende. Er det... Er det Brixen, det forkert? Er det Parken? Er det... Nå, ja. Brøndby? Okay. Det er selvfølgelig... Jeg har et godt bud også. Ja. Men det samler vi op på senere, og vi ser jeres spørgsmål, og vi har masser af ting på gang. Vi skal snakke i lang tid nu, så vi skal nok komme omkring det hele. Nu ringer vi lige til Horsens, og... vi kan jo ikke vinde quizzen, selvom vi prøver lige nu. Og vi kan høre den. Hallo, er det Nikolaj? Yes, det er det. Martin Davidsen fra Stemmerfordalen her, og du er live igennem. Ja. Det er godt. Velkommen til. Jo, tak. Vi sidder jo fire mand her og taler OB, og OB har jo hentet Rames Gomez, som har været på kontrakt i Sparta Prag i efteråret, men inden da havde et par sæsoner i AC Horsens. Og det er derfor, jeg ringer til dig, Nikolaj, fordi du følger Horsens ret tæt. Det må man sige. Det skal vi måske lige starte med, Peter. Altså, vi har fundet en Horsens-fan. Ja, og det synes jeg er flot. Jeg er jo faktisk lider. Jeg synes, det er synd for dem i øjeblikket med alt det rod, der er derovre. Så jeg føler mere. Men ja, selvfølgelig har jeg fundet en Horsens-fan. Det er faktisk et godt sted at komme. Jeg er jo forundret og vild med det der gule. Det er ret vildt. Ja, men det er ikke mig, der skal interviewe vores gode ven op for Horsens. Men velkommen til programmet. Ja. Jo tak, altså det er jo dejligt nemt det gule, altså alle os i Horsens, vi kan være med på det. Altså, det er relativt til at gå til. Det er der niveauet er sat. Præcis. Og det virker altså, især på det gamle Horsens stadion, kan jeg huske, jeg var deroppe med OB at spille pokalkamp, tror jeg. Jeg var faktisk lidt imponeret, at det havde sådan lidt engelsk stemning over sig. Altså det der med, at jeg kan huske, det var hele den billige og den dyre langside. Altså alle kan ligesom være med på den der gule. Ja, samler. Ja, det samler. Ja. Det synes jeg, den er sjov. Jeg synes, der er noget humor i det. Det kan noget. Men Nikolaj, Rames Gomez, kan du lige fortælle om hans år i FC Horsens? Eller AC Horsens, undskyld. Hvordan, Ja, det må du gerne undskylde. Ja. AC Horsens. Hvad hedder det? Jamen altså, han kom jo til, da han var, jeg mener, han var 17 år gammel. Og han kommer til på en prøvetræning i 2020, mener jeg da, med januar 2020. Fra Banjul, eller hvordan man udtaler det, hvor Sané, han blandt andet er blevet hentet. Ja. Er der et halvt år til prøvetræning, og gør det så godt, at de ligesom vælger at signe ham permanent om sommeren. Og i starten skal han selvfølgelig lige falde til, og ja, men så lige så langsomt, så kommer han ind på holdet. Få minutter i Superligaen i den sæson, vi rykker ned under Jens Bertel Askov, der hvor Bertel Askov har det sidste halve år. Og så i første division spiller han, jeg tror faktisk, han er med i alle kampe, undtagen en af de 32 kampe, vi spiller. Og fast mand, og gør det fantastisk nede i forsvaret. Så det første halve år i Superligaen, sidste sæson, som vi alle ved, der gjorde Horsens det egentlig ret godt. Så gik lidt i slutningen af det efterår, der gik han lidt ned, og tog det egentlig med sig ind i den nye sæson. Den nye halvsæson, hvor hele Horsens ikke gjorde det ret godt. Og sammen med holdet, der faldt han lidt af og var lidt ind og ud af holdet. Og jeg kan huske, han fik et rødt kort mod Nordsjælland, som ligesom gjorde jo, at han var ude lidt. Og så
han spillede ikke ret meget, og så i sommer, så blev han solgt til, til Sparta Prag. Ja, okay. Men så, så som jeg hørte, en, altså en rigtig, god, en rigtig god start og en rigtig god sæson, men, men han er jo med i den nedrykning der, så altså, hvad kan vi forvente i, i OB, tror du? Jeg synes, lige med Gomes kommer det meget an på, om det er Gomes i topform, eller Gomes, som han desværre var til sidst, og lidt har, har malet et billede af ham til sidst om, at det var sgu imponerende, at vi fik så mange penge for en mand, der ikke havde været god i ret lang tid. Men i topform, der er han jo et fysisk monster. Altså, han er så hurtig. Altså, lidt ligesom, hvis man kan huske Sané, som Boubacar Sané, som han selvfølgelig altid er blevet sammenlignet lidt med. Vinder duellerne stærk der. Jeg vil sige, hvis man skal sige en ting, han ikke er ret god til, det er spillet med fødderne. Det er virkelig tit, han kommer til at ramme en, en modstander i stedet for. Så hvis, hvis han bare bliver sat til at spille den hen til Helander, eller hvem det ellers kan være, så, så tænker jeg nok, det skal gå. Hvad med, okay. Hvad med sådan et godt hjørnspark? Kan han lige pande den væk der? Ja, men han er, det er jo, ja, jeg tror, han nåede at lave 3-4 mål i Horsens. Ikke selv, altså, nu tænker jeg mere i det defensiv. Altså, vi har jo haft lidt bøvl med... Og du vil have ham til at hætte dem væk? Jeg vil rigtig gerne have ham til at hætte dem væk, så de andre ikke scorer mål. Det er bestemt, bestemt. Altså, han er jo stor, stærk og god springkraft, så, så til den del af spillet, der i topform vil han være god. Altså, problemet er jo de der udfald, han desværre har. Og, og det er selvfølgelig dem, man skal håbe, at Priske har arbejdet med ham, og at, at I kan komme til at arbejde med ham, så de bliver lagt på hylden. Ja. Vi fire arbejder med ham. Vi arbejder også med ham, ja. Ja. Sidste ting, Nikolaj. Det er jo ikke første gang, OB henter en spiller med AC Horsens fortid. Og, altså, det her, Alexander Ludvig har været her, Drachmann, Troels Kløve, mm. Der var selvfølgelig Jesper Hansen, sportsdirektøren, i, i en lang periode. Hvordan ser man egentlig på, på OB sådan i, i Horsens? Er, er det stadigvæk et skridt op? Ja, for pokker. Det vil jeg mene. Ja, altså. Lækker, lækker klub. Kongeklub er kommet. Ja, altså det vil jeg sige. Jeg synes, altså jeg kan godt se, der er faktisk mange, der har været. Okusun har jo egentlig også været Okusun, ja. Det var Mads Lange Lyng. Ja, det har jeg sagt. Nå, der er jo jule. Ja, Emil Lyng. Og Pondo er gået den anden vej. Ja. Eksempelvis. Ja, altså, men, ja. Ja, ikke mindst. Men altså, det er jo, det er selvfølgelig et skridt op, og det er selvfølgelig en langt større klub end Horsens er. Jeg synes, det er en klub, jeg godt kan lide, når vi møder. Jeg synes, det har været nogle fede kampe, faktisk. Både på jeres stadion, men også på vores. Jeg kan huske Spelman, han lavede drømmemål på, på jeres stadion for mange år siden i en eller anden kamp, vi vandt. Spelman, dengang, vi ja. Havde lidt mere, jeg skulle have sagt. Men nej, det er klart et step up. Det er det, og, og spændende med Gomes, hvordan, hvordan han tager det. Okay. Sidste spørgsmål fra Brix. Ja, Nikolaj, nu når vi har fat i dig, jeg ved godt, det ikke lige er så OB-relateret, men jeg nu stiller jeg et spørgsmål af personlig interesse. Ja. I EU kommet i det her, kan man sige, med, med ejerskab og sådan noget. Hvordan er humøret for dig? Altså, hvordan tager man det bare på kinden og tænker, det skal nok blive godt med nye ejere og sådan noget? I begynder at få en masse lidt eksotiske spillere og sådan noget. Altså, hvad er den her stemning i fangruppen, og hvordan har du det selv med det lige nu op ved jer? Personligt, så synes jeg, det er hamrende svært at være i, fordi den ene dag kommer der en nyhed ud om endnu en afrikaner, der er hentet, og dagen efter kommer det frem, at det er et krav, det skal være en dansk sportsdirektør. Vi er en dansk klub i en dansk liga, vi er et dansk hold. Den ene dag siger Jakob Buus, som jeg selvfølgelig også er fra Fyn af, han siger, at det er bestemt, hvem der skal spille. Dagen efter henter de en spændende amerikansk angriber. Altså, det er sindssygt svært at og finde ud af, hvad vej det her det går. Generelt er stemningen ofte i Horsens lidt negativ omkring AC Horsens, og det gør jo, det er jo også det, man ser nogle gange på tilskuerpladserne, at der ikke er så mange heroppe. Ja. Så det er den også lidt nu, men mange har længe skrevet over, at der skal ske noget nyt. Og det må man sige, det er ved at blive. Hvordan det kommer til at gå, det synes jeg er sindssygt svært at sige. Men de skal selvfølgelig have lidt tid til at bevise deres værd, og det de vil sige, at de rykker op i 25, det er målet i næste sæson, så jeg tænker, det er det, de skal bedømmes på i første omgang. Ja, man kan jo sige, at I ligger jo, altså i forhold til at skulle lave sådan en manøvre her, som jeres ejere gør, så ligger I jo heldigvis
lunt i svinget. Altså, det ligner jo heller ikke, at I lige brager ned lige om lidt i år. Altså, hvis nu alt gik galt, så skal det godt nok gå meget galt, for at de kommer i sådan store problemer. Jeg tror, de er heldige med, der er Næstved hold. Helsingør og Næstved, de er jo... De er langt bag efter. Ja. Og det tror jeg, de er heldige med Horsens, fordi jeg vil sige, så længe de har Joachim Persson, så tror jeg sgu ikke det store på dem. Altså, jeg har simpelthen aldrig set dem være så dårlige. Aldrig. Okay. Men jeg tror, han bliver fyret ind alt for længe. Det håber jeg. Okay. Jeg håber, de passer på jeres fodboldklub deroppe. Så, Det er jo altid lige en reminder om det med Torborg og Ejerskab. Ja, det kan vi altid snakke lidt om. Ja. Nikolaj, tusind tak, fordi vi måtte ringe til dig. En fornøjelse lige at høre fra det østjyske. Og held og lykke med resten af sæsonen. Ja, i måde. Jeg håber, I bliver oppe og Vejle rykker ned. Ja, den har vi bare handlet af. Aftaler vi. Ja, det er en aftale. Yes, det er godt. God aften. Hej, hej. Ja, i lige måde. Hej. Ja, vi fik ikke spurgt ham til AK. Han er jo også forladt. Hvordan det egentlig er gået. Han er gået til Vejle, ja, præcis. Om han er en vandpistol, eller hvor langt han er i sit målscoringsgame der. Fedt at høre fra Nikolaj. Vi kommer til at tale lidt videre om Gomes også, og de ting, han har sagt, fordi vi har lige en ringe liste nu, som vi skal nå, inden folk går i seng rundt omkring, blandt andet i Norge, hvor vi ringer op nu til Morten Olesen, og han er en dansker, der bor på de kanter og har sæsonkort til Strømgårdset. Mm. Han holder med en anden dansk. Det er Morten. Og det kommer vi lige til. Hallo. Hej Morten, det er Martin fra Stemmer for Ådalen. Ja, hej hej. Hej, du er direkte på i vores transfer show her. Jamen, så fedt. Det er godt. Og du, jeg har jo Simon og Peter og Morten med ombord, så de har måske også et par spørgsmål til dig. Men vi ringer jo til dig, fordi du er dansker og bor i nærheden af fodboldklubben Strømgårdset, for du har i hvert fald sæsonkort til klubbens kampe, er det ikke rigtigt? Jo, det stemmer. Jeg har boet her i Drammen i 7 år og haft sæsonkort de sidste 5. Så jeg har set William Myhre en del de sidste år. Og hvad kan du fortælle om ham? Men jeg kan fortælle, at I har købt for det første, så, som jeg også skrev til dig, Martin, så er jeg lidt overrasket over, at OB overhovedet har fået fingre i ham. For det, man troede håb, og også min vurdering var, at han skulle lidt mere sydpå. Men I har fået en utrolig stabil målmand, som selvom det næsten lyder negativt, så har han ikke nogen spidskompetencer. Altså, han er ikke noget, som han virkelig slår ud på. Han er en shotstopper, eller han er ekstremt god i feltet og god på fødderen. Han er sådan god, stabil på alt. Ikke særlig mange udslag. Hvis han har en spidskompetence, så er det i feltet. Og arbejde med fødderen, det er ikke det bedste, men det er ikke, altså, man har set værre i suppen, absolut. Og nok også i Norge, tænker jeg. absolut. Der er rigtig mange gode som tilfælde, og Martin Hansen var i hvert fald ikke egentlig bedre der heller. Så I får en rigtig stabil målmand, som især de sidste 3 år nok har været Strømgårds suverænt bedste spiller. Ja, fordi det er jo noget af det, som man som medfan lægger mærke til, det er jo de fans fra afrejsende klubs reaktion, og sådan som jeg kunne forstå det, så er I da noget træt af det. Er det rigtigt? Det er vi i hvert fald. Jo, det er helt sikkert, og nu ringte jeg lidt rundt i dag, fordi jeg vidste, at jeg skulle være med og snakke med nogen i Strømgårdset, som også i omkring holdet, og der er næsten kravkrav måske, altså stemning. Ja, okay. Fordi de, for det første er de vældig overrasket over det, på det andet, så mister de også en vigtig person i selve truppen. Med hans personlighed og hans og den måde, han er på. Han skaber meget stabilitet. Så der er dårlig stemning omkring det. Fedt jo. Det er vi glade for at høre. Ja. Jamen, altså det, som han er kendt for i truppen, som også bliver vigtigt for OB, han er rolig. I de år, han har været Strømgårdset, så har han jo først blevet sat af til Martin Hansen under Henrik Petersen. Og så var der jo den berømte racisme-sag med Henrik Petersen. Ja. Så var der nogle ejere, tidligere ejere, som, hvor der var, klubben
an på, hvor meget man skal høre på rygterne. I hvert fald ikke var mange uger fra, egentlig var konkurs. Så det har stormet rundt klubben. Men der har han lidt været ham, som har holdt lidt sådan, sat lidt is på spillertruppen og sagt, at det går nok, og er positiv person. Og generelt en rolig, rigtig rolig person. Men hvis man ser en træning med ham, så der kommer der en del bandeord på telemark-dialekt. Så jeg tror, at men målmænd må gerne være lidt syge hovedet. De skal være syge hovedet. De skal ikke være bange for, at de bliver skældt helt meget ud på træning, på stor sandsynlighed. Okay. Interessant. Mm. Altså, jeg undrer mig jo en lille smule. Jeg er med på, at på savannen, på fodboldsavannen, der er den danske Superliga lidt større end en tippeliga. Men du siger også, at I havde forventet et skift måske længere sydpå, måske en større klub, en OB, en større liga end den danske. Altså, hvorfor hvis du skulle give et bud på, hvorfor han skifter nu, og hvorfor han skifter til OB, hvad kan det så være, han vil her? Ja, det har jeg, og jeg tror især en del i fanmiljøet omkring Guds tænkt rigtig, rigtig meget på. Det er jo klart, han har været 4 år. Han er lige kommet ind omkring landsholdet her i november måned, hvor han blev efterudtaget. Han har ambitioner nok om at bide sig mere fast. Superligaen er bedre end Eliteserien. Eliteserien har taget nogle store spring de sidste par år, så den hænger ikke så langt efter, men den er bedre. Så er der også et økonomisk spørgsmål i det. Det er der ingen tvivl om. Men den trend, man har set fra Eliteserien sidste år, det er, at de bedste spillere begynder at springe resten af Skandinavien over og gå direkte til Holland eller Belgien. Så det var nok forventet også med ham. Og så skal han snart være far, som jeg lige fik ind som inside information. Så derfor havde man nok ikke forventet, at han skiftede det her vindue. I og med, at han skal blive farsart, og der er man nok troet, at han lige skal have lidt stabilitet på hjemmefronten. Så jeg håber, at I tager godt imod ham dernede og den kommende baby. Okay, jamen, det kan vi godt love. Det tænker jeg. Han får en tur i Odense Teater i hvert fald. Ja, det kan vi sige. Ja, det er et par albanis i barselgave, så fungerer det. Ja, de er jo noget billigere end hønnes også. Det lukker selvfølgelig også. Der har I grund til hans. Ja, det er fordi det er en højere løn, ikke, i en ordentlig valuta, så nogle billigere øl, det kan lige blive til lidt. Ja, og det er jo lidt det sjove, når man sidder og læser både danske og norske medier, og man ser salg. Altså, her snakker man jo om 15 millioner norske, og tænker, det er et super salg, og så hører man lidt den danske vinge, hvor man tænker, hold kæft, det er billigt for en stabil målmand. Men selvfølgelig, det er en målmand, og det er mange penge, som OB har givet. Men de får en rigtig stabil målmand. Det, som jeg var inde på, det der jo er den morsom, er jo, at da han kom til Godset, det første halvår var han elendig, rent sagt. Altså, der var rigtig mange drops, og så fik man jo Martin Hansen, som man nu skal kæmpe om igennem ind, og blev sat på bænken, og han var lidt afskreven allerede der. Okay. Efter Martin Hansen, han synes, han skulle tilbage til Tyskland og vise, hvor fantastisk han tydeligvis er hans eget hoved er. Så tog han skeen i den anden hånd, og så har han egentlig været, ja, som sagt, Strømgårdses bedste spiller de sidste 3 år. Okay. Men nu følte jeg lidt med jeres udsendelse, og I snakker jo lidt om dødboldene. Han har jo været vant til at have et midterforsvar, som hedder Alfæk, stort set. Som er det mest hovedstærke i Superligaen, eller måske i Eliteserien. Så det kan godt blive en lille udfordring i OB. I form af de defensive dødbolde. For selvom han er god i feltet, så er han ikke vant til at flyve ud på alt. Så det kan blive interessant. Og så er der selvfølgelig den lille ting, man må huske, når spillere skifter fra Norge til Danmark, så at 12 ud af 16 baner hopper kunstgræs. Og bolden bevæger sig anderledes. Og Strømgårds hjemmebane, Marienlyst, er også kunstgræs. Så hvis det kan se lidt dumt ud i starten, men det er en tilvænning selvfølgelig. Okay. Og nu, du har allerede nævnt det, Martin Hansen, og i OB er der også har vi også set spillere komme fra Norge. Sten Grydebust var en kæmpe succes i OB, efter de hentede ham i Ålesund. Altså,
nu, du følger også Superligaen ret tæt, ved jeg. I slutningen af vores snak kan vi lige vende den del. Det er vi jo ikke så glade for. Men, nej. Men hvad hedder det? Hvor ser du ham her sådan på niveaumæssigt? Altså ser du det her som en opgradering af OB's målmandspost i forhold til, at det har været H.C. Barnard, der stod i efteråret, og Martin Hansen tidligere? Nu har jeg ikke set så mange OB-kampe det sidste halvår, men jeg har jo set en del highlights, og ud på dem, så er det i hvert fald en opgradering af dimensioner. Dimensioner? Ja. Det har ikke set så godt ud for jer på målmandsposten. H.C. har jo gjort det fint det sidste, men den stabilitet, som man nok har brug for os i det nedrykningsspil, I går ind i, der vil jeg sige, det er en opgradering, absolut. Men om han vil blive en top 4 målmand i Danmark, det er svært at sige. Jeg synes på... Ja, kom bare. Nej, altså sådan lidt niveaumæssigt, så jeg vil mene, han ligger i... Altså, hvis han finder det niveau, han har haft i Norge, han har reddet ekstremt mange point for Storm Godset de sidste par år. Okay. Og de havde også lagt i større problemer uden ham. Så hvis han kan finde det niveau overført til Danmark, så er det i hvert fald blandt de 6 bedste keeper i suppen. Okay. Vil du bytte den klub, du holder med i Danmark? Vil du bytte? Vil du gerne have han komme ind på det hold? Er den svær? Nu er jeg jo AGF-fan. Så, ja, der kom den, Peter. Der kom den, Peter. Den kommer nu. Dut. Så det skulle være... Peter går. Det skulle være sådan for Peacock. Peacock Real. Ja. Ja, altså, havde jeg ikke findet ham i sommer, så havde jeg nok også tænkt, okay, men det er fordi, han har den stabilitet, som han har vist de sidste 3 år, som er vigtig på et hold. Den er sådan 50-50 på nogle områder vilje, og så på andre vilje selvfølgelig heller ikke. Okay. Ja, Peter, det var lige en streg i regningen den sidste. Ja, han virkede nu kan vi ikke, nu kan vi ikke stole på det, der blev sagt, jo. Men, jeg kan jo lige få skudt ind, at jeg er selvfølgelig rigtig glad i OB, og jeg har et par stykker, der er shout-out til nu, som sidder og hører med. Og ja. Altså, Darko Budul burde I jo bare hente tilbage på en fri trans. Det er jo bedst at spille igennem OB, så tror jeg. Det er faktisk godt set. Altså, en legende uden lige. Ja. Så, han er lige over Lars Høgh. Ja. Det er faktisk rigtigt. Lars Høgh, og så kommer Darko. Apropos legender, så kan jeg jo faktisk sige, at jeg så Alexander Aas i dag. Nå, okay. Jeg var på konference med ham i dag. Okay. Hvad for en konference? Ja, hvad laver Alexander i dag? Hvad siger du? Hvad laver han? Han er i olie. Det tror jeg. Han er, jamen det kan vi, Alexander Aas, hvad er han? Udover at han faktisk har været gæsteanmelder på den lokale sprøjten på restauranter. Så, smid det på. Breaking. Alexander Aas, gæsteanmelder på restauranter i Norge. Ja. Det er synd, han er på. Det grafiske rapportement kan ikke høre. Det er for sindssygt, de er besvimt. Morten siger det. Okay, undskyld. Ja. Ja, men det er derfor, jeg er med det på at bringe de her ind. Han er direktør i et eller andet noget byggefirma, ikke? Selvfølgelig. Tror jeg. Ja, okay. Ja, det skal jeg lige komme over det der. Det er vild info. Ja. Ej, men jeg vil også sige, det må være den bedste info, I har fået i dag. Jeg vil også sige, altså, som Martin, i forhold til AGF, jeg har det meget sådan, jeg kender faktisk rigtig mange mennesker, som faktisk er helt ordentlige, som holder med AGF. Så det, man behøver ikke. Det er meget på banen, man kan blive hissig på AGF. Ja. Ja, men det er også fordi, at nogle gange så bliver man misundelig på det udtryk, AGF har jo. Men det er jo, jeg ved ikke, Morten, du ved, vi har jo lidt en beef med AGF, men det er jo fordi, vi synes jo lidt, at de løber fra os i øjeblikket, så det er jo det smerter lidt. Ja, men ja, det forstår jeg godt, og det er også det er derfor, at når vi ser på jer, så sidder vi jo, altså, det gør jo lidt ondt. Altså, vi vil jo gerne have jer med i top 6. Og, ja, det er sjovt. Det er også der. Ja, det er bare sjovere, når I er med. Ja, det er to rigtige klubber, må vi også starte. Det er to rigtige fodboldklubber. Ja. Det er to rigtige fodboldklubber. Ja, ja. Og så føler man jo lidt, at den bølgedag lige nede i nu, og med i hvert fald de sidste par transfervinduer, hvor
Det har jo nærmest prøvet at være vejledningstilstand med geografien på de spillere, der kom ind. Ja. Der får man lidt flashback til vores Georgia-periode med under Brian Sten Nielsen. Så jeg føler med jer. Det var også de der vilde, alle de der svillige, et eller andet. Ja, der var mange på et tidspunkt. Nej, det var godt. Ja, ja, det var et fantastisk bekendtskab med mange forskellige her. Så, det var redaktøren. Det var Mads Vilsvilli, lige fik galt i halsen. Ja, okay. Jamen Morten, tak fordi vi måtte ringe til dig. Det var faktisk en rigtig god analyse. Det var fedt at høre om William Müller og Alexander Aas også. Ja. Det var fedt lige at få ham med. Og så kan jeg jo bare lige sige nu, hvis I skal lave en barselsgave til ham, så har jeg også lige fået en indtræt på, at han spiller ekstremt meget golf. Okay, det er måske dig, der kan... I kommer til at se ham ude på eventyr. Torborg har jo en golfbane, jo. Ja. Det er jo det. Et par bolde der måske med OB-logo. Ja. Endnu en god grund til at komme til Torborg. Ja, det har Niels lige ringt og sagt, jeg har en golfbane. Ja. Du må få den. Da, han er solgt, så. Det er godt. Han skal jo lande godt, så super. Super, jamen det vil vi kigge på, Morten. Tak, fordi vi måtte ringe til dig. Ja. Jamen, det var så let, og held og lykke med resten af vinduet. Ja, tak. Ja, og held og lykke i strømskudset. Ja. Ikke i... Nej, men strømskudset, det har vi sgu brug for. Nu har vi ingen målmand, så det går til helvede. Nej, det er det. Okay. Du stiller med 11 markspillere. Tak for det. Ja, vi skal prøve det. Jamen, tak for det, og have en fin aften. God aften til dig. Hej, hej. Hej. Fint lige at høre lidt... Trist, jeg synes, det er synd, at Alexander Aas kunne glemme den der restaurationsrevolution, der var i Odense nærmest 10 år. Så det er så ærgerligt. Det var trist i nullerne. Ja, det er meget bedre nu. Ja, meget bedre nu. Ja. Ja. Også fordi, der er en Michelin-restaurant i byen nu, og han er et andet sted. Det havde været lige noget frem. Jeg så ikke sådan en madøver dengang. Nej. Det var jo det, jeg mente, da jeg sagde, at det var en god analyse. Det var jo selvfølgelig det med Alexander Aas. Ja. Ej, jeg synes, det var rigtig fint. Det var gode svar. Det er dejligt med en mand, der jo havde forberedt sig lidt, og dejligt at høre, at de er ked af det, og sure og vrede. Og det giver god mening, at han kommer herned. Har vi snart en cheftræner i røret? Ja, jeg sidder lige og har dialog med... Men det folk er ved at blive sindssygt over, det er det med det pølle der. Ja, er der mange, der kan gætte det? Vi har et svar, tænker jeg. Ja. Der er kommet... Nu kigger jeg lige over på vores grafiske departement. Der er kommet 5 rigtige svar. Ja, okay. 5 rigtige svar. Ud af 1000. Og Morten Skov... Udover 60, der er 60, der har gættet, og 6, der har svaret rigtigt, og Morten Skov, hvor køber du altid 2 stadionpølser? Jeg tager lige en anarkist. Ja. Er det for en af dem? Det er Dragonfruit Weissbier. Vi har også Bloody Weissbier. Så stille! Jamen, det gør jeg altid i Haderslev. Ringriderpølser fra Slagter Folkstad inde i bymidten. Så vi har sådan en prægtig pølse, lidt allehånde krydderi, det skal man gøre. Gør så lidt glæde at købe 2 med det samme, det vil man ikke fortryde. Lad os håbe, at vi får lejlighed til at smage dem næste år, fordi vi er blevet op, og de er kommet tur op til os. Altså, det vil sige, du køber en bakke med 2 pølser? Med 2 pølser på det samme. 2 brød? Ja, med det samme, fordi jeg ved, at der er ingen grund til at gå ned igen. Det er dekadent. Ja, altså, er det lige så lange som ude på... Nej, det er nogle små... Okay, så følger jeg dig. Ja. Og grunden til, at jeg vidste det... Sagde du ikke Superliga-stadion? Nej, jeg sagde dansk fodboldstadion. Dansk fodboldstadion. Fair nok, for jeg har jo set det ske. Jeg har set det ske i virkeligheden. Ja, det har du. Ja, men altså, vi sidder lige og venter. Og kommer os over Mortens pølsepræference. Fedt af live. Leif Rasmussen har meldt ind, at det ikke er i Marbella, men i Soto Grande. I spanske sydkyst. Kunne man spørge om Leif at melde ind? Altså, er der noget, hvordan går det ned? Hvordan går det for Leif, hvis han kunne give, du ved, vi vil gerne se, det er jo stiftstidende, der melder ind. Vi kan også ringe til Leif. Vi kan også ringe til Leif, hvis han er frisk. Leif, må vi ringe? Hvordan går det? Ja. Må jeg lige komme med til at... Og var jeg lidt boomagtig og fik kaldt det, han kaldte Eliteserien for Tippeliga. Ja, det gør jeg. Okay, godt. Er det 100 år siden, det holdt op med at hedde det? Eller... Ja. Godt. 3. Og så det andet, Martin, jeg lige... Så er der faktisk nyt fra syden. Okay, jeg har netop forladt... Krog har netop forladt en samtale med Myra og James. Udrupstegn. Altså en ophidset samtale. Ja. Rasende. Det er breaking. Og Martin, det andet, jeg tænkte på, som du ved ikke, hvor strømskurset ligger, vel? Rammen. Nå, okay. Ja. Og det var, fordi han sagde det. Ja, okay. Ja. For jeg sagde, at han bor i nærheden af Strømskud. Telemarken, hvad kan han sige? Telemarken. Er det langt op? Til Lyserød? Nej, den derovre, ja. Jeg ved det ikke. Nå, der er nogen, der siger, er Simons skole der? Ja, men lige den del af geografien. Er lidt finere end det, er du ikke der? Jo, men altså. Så det skal vi også lige, vi skal måske have Google Maps frem og finde ud af, hvor ligger... Nej, det er ikke vigtigt. Men...
Ja, men godt. Altså, vi sidder lige og træder vandet, fordi vi skal lige etablere linjen. Det synes jeg ikke, vi gør. For kan vi ikke bare tage næste quiz, eller hvad? Jo, men vi trækker en vinder. Vi trækker en vinder derovre. Hvad siger... De har kun fået svaret, ikke en vinder. Ja. Hvad siger Ryan og Andreas på quizzen? De er i gang med at tage en random number generator. Jeg ved jo, at min far har svaret rigtigt. Ja, men han kan heller ikke vinde, jo. Nej, han plejer også at betale pølserne, han er. Nå, så giver du Benz. Klassisk ordning. Skien. Vi plejer nu at nå over grænse først. For Skien. Ja. Det er vist en norsk by. Og vi kan lige sige, at Thomas Thomsen melder ind, at OB bliver nummer 8. Ja. Har Thomas meldt den ind? Thomas Thomsen. Ja. Tredje sidste. Fint vindue. Ja, det er jo meget flot. Det synes jeg kunne være fedt. Altså, 8. pladsen er vores. De leder efter. Han har booket alle tilværelser, det der siger. Jeg synes, det er for et krog, han kan sidde ned, mens han taler med os. Det her, det er internet, det her. Ja, simpelthen. Altså, det er internet. Det er farver ny verden. Ja, altså, live. Jeg vil faktisk stjernereporter omkring OB sidder nu ned i Soto Grande og melder ind, at Søren Krog er ved at finde et hotellokale, så han kan foretage et opkald til vores livestream. Jeg synes bare, der er sgu noget fællesskab. Der er noget rigtig klub over det her. Jeg får ikke... Nej, det er bare lige hurtigt. Gustav Ugehøj er jo den første af potentielt set fire vindere går ud fra. Hvad skal Gustav Ugehøj gøre noget? Eller vil han blive kontaktet af redaktøren? Vi har jo hans oplysninger fra... Andreas har hans oplysninger, så vi kontakter Gustav efterfølgende her. Ja, du kommer vel bare hjem til ham, Morten, er det ikke det? Med en sløjfe om maven og billetterne i munden. Ja. Jeg vil ikke afvise det. Men hvad siger du lige til Thomsen melding om, at... om vi bliver 8'er? Hvem er Thomas Thomsen? Skal vi måske også lige... Thomas Thomsen, han er en gammel, kan man sige, bestyrelsesmedlem i De Stribede. Jeg mener ikke, at... Det må Thomsen lige melde ind, om han nåede at være formand. Jeg mener, han var næstformand i en periode med Allan Larsen. Larsen-klanen dengang. Ej, Thomas Thomsen er en fantastisk fyr, en humoristisk, sjov fætter. Som også kender, som også har været i hele den her Parson-kreds, og jeg har været på mange ture med Thomsen. Han melder positivt ind her. Ja, det synes jeg også. Det er kort og kontant, fint vindue, vi bliver nummer 8. Ja. Ja. Sådan. Og man kan sige, jeg vil sige, at Thomsen har også umiddelbart, kan man sige, vrede i sig. Altså, hvis han følte, vi rykker ned, så havde han også meldt det ind. Okay. Så jeg tror, Thomsen, han mener, at vi bliver 8'er. Det er jo en decideret flot placering for OB i disse år. Mm. Og ja, som det er nu. Ja. Men kan vi gå videre til næste times quiz, Martin? Ja, den kan vi lige sætte op igen. Er det så dig, hvis vi tager den sådan hen? Eller vil du, skal du hjem før? Nej. Jeg må være op. Skal vi lige hurtigt fyre quizzen af, Simon? Simon, quiz fyrer vi af, og så kommer Krog på. Ja. Jamen, jeg skal bede om et svar på... På et tidspunkt var jeg til pokalfinalen i konkurrence sammenhæng og var ned og sparke fra straffesparkspletten til midterpletten. Og vandt i den forbindelse, det var pokalfinalen i 2017, der vandt jeg en præmie. Vandt en præmie? For fuldest, altså fuldstændig. Hvilken præmie vandt Simon Wortmann til pokalfinalen 2017? I Parken. Ja, Parken. Hvem var det med? Hvem spiller? Det var Brøndby og FCK. Han har fortalt om det i podcasten før, så fast lytter med det. Det er bare at læse spørgsmål. Og lytte de sidste 700 udsendelser igennem. Ja. Okay. Og hvis man er rigtig dygtig, så nævner man også, hvad kan man sige? Brandnavnet. Ja. Det vil jeg også sige, man bør. Men jeg synes, det er okay at sige, hvilken ting. Det er en stor ting. Det er en stor ting. Det er en stor ting i alle. Jeg kan ikke have den i lommen. Du havde den ikke med hjemme i toget. Nej. Og nu skal vi snakke med Søren Krog, så nu prøver vi lige at gøre. Og de skal skrive en sms jo, og det kører bare. Så er vi klar til at byde velkommen til Søren Krog, OB's cheftræner. Hej Søren. Hej, og mange tak, fordi jeg må være med. Ja, jeg skal lige have noget lyd på dig, fordi vi kan faktisk ikke høre dig. Og jeg ved ikke, om det er hos dig eller os, den ligger. Der bliver noget. Ja, du burde ikke være muted her. Søren, kan du give en tommelfinger, hvis du kan høre os? Monique, han kan se vores stream. Ja. Ja. Vi kan ikke høre ham. Nej. Men det skal vi have fundet en løsning på. Det løser de, Søren. Vi finder en løsning. Det er dårligere i hvert fald, hvis vi ikke kan høre dig. Nu skal vi så... Der er lyd på ham. Hvordan? Siger folket. Nå? Der er bare ikke lyd til os. Der er ikke lyd til os. Vi kan ikke høre ham. Hvad med vores teknikere? Kan I høre Søren, når han siger noget? Over ved jer?
Nej. Hvordan kan folk... Hvordan kan... Så kan vi jo tænde for en af lyden her, eller? Ja. Ja. Vi arbejder lige på sagen. Så kan jeg kan jo bare gøre sådan. Simon, ja, Peter. Så bliver der noget forsinkelse jo. Det bliver lidt svært det her, tror jeg. Nå, okay. det bliver svært. Nu prøver vi lige. Søren, vil du sige god aften? God aften. Kan I høre mig? Er der lyd igennem? Det kan vi ikke. Det kan vi ikke høre. Ja, det bliver noget rod det her, tror jeg. Ja. Ja. Der er det 10 sekunders forsinkelse. Kan vi ringe? Jeg tror, vi tager den på telefon, Søren, fordi vi kan ikke... Men kan han så ikke kunne hænge stadigvæk, så vi kan se ham? Jeg synes jo, det er genialt, at vi kan se Søren. Prøv, det kan jo noget ekstra. Søren, nu gør vi det, at du er på... Kan man det? Kan han? Ja. Ja, det er den der, vi skal have fat i. Er det præcis. Så Nikolaj, vi ringer til? Eller hvad? Vi kan ringe til Nikolaj, eller vi kan ringe til Sørens nummer. Nikolaj, der er lige gang i det. Ja. Nikolaj ringer op. Godt. Nikolaj ringer op. Hallo. Oj. Det er en stor kanon. Og der er stadigvæk noget... I skal slå jeres computerhøjtaler fra, tror jeg. Det er, den er slået fra. Ja. Det går ikke. Hvordan kan det så gøre det, forstår jeg ikke? Ja, det er vi enige i. Jeg tror, vi... Hallo, kan du høre mig nu? Ja. Og nu er der ikke. Ja, nu tror jeg det. Nu kører det. Nu er det godt, tror jeg. Ja. Ingen rørende. Man skal finde sig i det der værd som Superliga-træner, Søren. Tak, Søren. Det er ingenting. Det betyder ikke noget. Det klarer vi. Det er godt at høre. Og så kan vi byde velkommen og sige tak, fordi at du vil være med her en sen torsdag aften. Tak, fordi jeg må være med. Hvordan går det i Soto Grande? Jamen, det går godt. Vi får trænet godt. Et godt sted, og vi får arbejdet meget med spillerne. Og vi glæder os rigtig meget til morgen, hvor vi har to kampe. Vi har en kamp 1 med A-holdet mod Pardubice. Et tjekkisk midterhold, kan man vel kalde det. Har kigget lidt på dem. Et 4-3-3 hold, som minder lidt strukturelt omkring Viborg. Så det passer mig egentlig rigtig fint. Og så er der en reservekamp kl. 16 i morgen imod Dallas, FC Dallas. Så er der også en kamp, hvor vi får udfordret nogle af vores reserver, som er tæt på holdet, sammen med nogle af vores unge drenge fra 19. Så vi glæder os rigtig meget til at komme i kamp i morgen. Hvad... Så det er en aften her, hvor der er transfer deadline day. Det er jo noget, som vi i medier og fans er oppe at køre over. Og Vestrøm, han arbejder jo døgndrift virker det til sammen med Diminal. Hvor er du henne, og har du været omkring det her transfervindue, både i løbet af januar og her i dag og de sidste døgns tid? Hvor involveret har du været? Jamen, jeg har været fuldt involveret i alle de processer. Så jeg har været med så meget som muligt. Og det har været døgndrift, det kan jeg skrive under på. Der er blevet arbejdet rigtig hårdt og grundigt fra Bjørn og Jimmy, så det har været en fornøjelse at være med til. Så jeg har været en stor del af processen. Mm. Og hvordan tænker du, nu har vi jo haft Vestrøm inden, og det er jo ligesom ham, der taler om de store linjer selvfølgelig, men i og med, at du også sidder i det her rekrutteringsudvalg og har fået en nøglerolle i OB som cheftræner, hvad tænker du så om det, som I er landet med i løbet af de seneste dage her, og som truppen ser ud nu? Jamen, jeg synes det er stærkt. Jeg synes vi har vist noget power i og med at vi har hentet et par kvalitetsspillere og vi har også betalt for det. Så jeg synes vi er et stærkere sted. End vi førhen har været i forhold til at arbejde sammen omkring de her, den her måde at få spillere ind på, hvor jeg synes, at vi tror ikke på held og lucky punch og så videre, men vi har forsøgt at kigge ind i nogle spillere, som kan gå mere eller mindre direkte ind og skabe en,
en stærk konkurrencesituation på vores hold. Så det, jeg er tilfreds med det signal, vi har sendt, synes jeg. Peter, er du ude og spørge Søren om, mens jeg lige træder vand på de sociale medier samtidig her? Ja. Der er også mange, der skitter. Ja. Jamen, Søren, jeg tror bare, jeg dykker ned i det, som jeg bare lige i forhold til vores chat, jeg kan se, der fylder noget. Det er den her, hvor Bjørn jo redegjorde rigtig fint for jeres målmandssituation og Gomes i forsvaret. Så er det noget, vi kunne ikke presse ham til i en midtbanespiller. Og der talte vi lidt ind i det her med, at Bjørn han talte til 5 midtbanespillere, når I tog El Hadj med ned på som en 8'er. Er du helt tryg i, at I er dem, der skal være, nu når vi har en skade til køler? Jeg tror, mange havde forventet, at der blev lappet noget her på grund af den uheldige skade, der var kommet. Så jeg tror, vi alle sammen er nysgerrige på, om man ser jo lidt sådan, i princippet kun 2 sådan sikre starter i Tribul og Mané på den position, og så resten er lidt nogen sats måske. Har du ro i maven omkring den der midtbanekonstellation? Ja, altså jeg forstår godt dit spørgsmål. Jeg forstår også godt din bekymring. Der er nogle ting omkring Svend også, hvor vi har fået nogle positive vibrationer fra ham og det medical team der omkring ham. Jeg tror ikke og håber ikke, at det går ret lang tid, inden vi har ham tilbage igen. Okay. Så det er sådan lidt forhåbentlig lidt opløftende nyt. Jeg har talt med Svend i dag i telefonen, og han er meget positiv. Det, der er godt ved det her, det er, at han har haft den her skade nøjagtigt på samme måde i det andet knæ, hvor han også lå på 5,5 uges recovery. Og jeg forventer, at vi muligvis kan være heldige at se ind i noget af det samme her. Jeg har brugt tiden på ligesom at se Rami her også. Rami, som løser rigtig mange ting for os offensivt. Rami, som i den her 3-1 eller 3,5 opbygning, som jeg godt kan lide, hvor vi har 3 stopper og en 6'er. Det kan jo så være Tom Trybul, der ligger inde som 6'er. Hvor Rami kan være lidt mere fri, når vi har bolden rent offensivt, og finde de her mellemrumspositioner, som vi så godt kan lide. Og han har en fordel, fordi han er rigtig dygtig til at blive retvendt, hvor vi har slidt lidt med det, kan man sige, både med Svend og Mathor, fantastiske spillere, men lige det der aspekt med at blive retvendt inde i nogle centrale områder, der er han rigtig dygtig, Rami. Han har blik for stikningerne op på kanterne i næste led, så de kommer ind i de der tierlommer eller pockets, eller hvad I kalder dem. Der er noget spændende her i forhold til at han er god til det med at trække ting til sig også, Rami, og så spille igennem noget pres, eller spille over på bagsiden af nogle organisationer. Så jeg synes rent offensivt, er der noget ud over det sædvanlige. Han er jo en lækker type på mange måder, så det vi arbejder med ham, det er selvfølgelig at have noget defensiv presence i hans dueller, og noget duelforståelse, og så det her med at hænge sammen også med en bagkæde, når man ligger kun med en 2'er midtbane. Det er lidt større områder, der skal dækkes i forhold til, når vi skal dække de centrale områder. Og det er jo ligesom det, at vi skal arbejde meget specifikt med på ham, så vi ikke bliver løbet hen over med ham inde på den position der. Men rent offensivt, synes jeg også, vi så op i Elfsborg, der er noget ud over det sædvanlige. Og hvis jeg formår kan frigive ham en lille smule, så han er mere 8'er, end han er 6'er, så tror jeg, der er noget interessant på vej der, i forhold til Rami. Og så er der Alexander, som synes, jeg har spillet et par kampe, han havde gjort det fornuftigt i Nations Cup i Afrika, og har måske haft en halvdårlig periode, synes jeg, det sidste halvårs tid. Kommet stærkt tilbage, synes han har bygget på fysisk også. Så jeg forventer, at der bliver skarp konkurrence, i hvert fald omkring Rami lige nu på den der position, som den der 8'er. Og der kan man jo sige, der synes jeg, at Alexander er lidt mere, han er lidt mere 6'er, end han er 8'er. Og det er derfor, jeg synes, det er jo spændende med Rami derinde, at vi får sådan et lidt mere offensivt kort, som kan blive retvendt i mellemrummet og spille videre derfra. Så det er der, vi er lige nu. Så er der Max Ejdom på vej, han er tilbage i træning nu, har faktisk gjort det rigtig godt hernede også. Og forhåbentlig ser vi Svend om kort tid igen.
som tager skridt konstant. Der er bud efter ham fra andre klubber osv. osv. Så med Svend ret hurtigt tilbage, og det forventer jeg faktisk, så er jeg tilfreds med midtbanekonstellationen. Der er en lille smule håb, som I også påpeger, men det skal der også være plads til. Det var bare en lidt nørdet opfølgning. Jeg synes jo, det der med Rami er jo... Jeg tror, både mig og Benjamin, vi blev sådan lidt... i vores messenger-tråd, der havde vi også tippet, at man godt kunne bruge ham som 8'er, men han, det, nu når vi snakker tal, jeg ser ham jo meget som en 10'er, der så måske skal være 6'er. Altså jeg synes også nogle gange, jeg kan huske, at vi spillede over i Parken, hvor vi taber 2-1, der synes jeg faktisk, der spiller han en, i og med at vi skulle forsvare i den kamp, der synes jeg faktisk, Rami, han spiller en vanvittig god preskamp, og han var enormt engageret. Der faldt mit hjerte ægte for ham i den kamp. For jeg var på stadion, og jeg synes bare, jeg sad og holdt øje med ham, at der var sådan en vilje. Men det er jo lidt sådan en frø-case om igen, det der med, at når den der lidt flamboyante spiller, der sådan tænder, når vi får bolden på holdet, om de kan ægte kan lære at have den der vilje for at løbe og dække op. Det er jo Michael Laudrup om igen. Altså, men jeg tænker, det bliver vel en ægte hovedpine for dig, hvis han ikke rigtig... altså, man kan næsten fornemme det. Jeg kan huske, når Frø var allermest irriterende i nogle af kampene, så kunne man simpelthen se, at han ikke var der. Altså, du ved, defensivt. Han ventede på at lave to stikninger efter 70 minutter, men så savnede man hans presence i resten af kampen. Så det vil være lidt et sats, måske, men det er jo det, vi også har træning og træningskampe til at lure, tænker jeg. Ja, klart. Altså, det er meget spot on på den analyse, du har der. Altså, det, man skal huske med Rami også, han er jo ikke, altså, på ingen måde en doven spiller. Altså, han er jo i top 3 over flyttet flest meter. Altså, det der med at cover distance, der han får flyttet sig rigtig, rigtig meget. Så han er på ingen måde doven. Frø kunne godt se lidt doven ud en gang, men det vil jeg give dig. Jeg synes også, jeg ved ikke, om det var det, der var din pointe med at Rami han har mere passion for ligesom at vide, at den der opgave, den er vigtig. Ja. Fordi det kan vi jo snakke om bagefter, der er plads til 10'er i dag, ikke i dansk fodbold, men i fodbold generelt. Mm. Altså, hvor mange hold spiller med den der 10'er, der bare ligger inde i flødehullet, ja, og hygger sig og chatter bolde rundt omkring. Ja. Altså, spillet er blevet så højintens, det er blevet så fysisk, det er blevet så, at for mig er det der ved at være sådan en uddød race, kan man sige. Det er også derfor, jeg sådan forsøger at flytte spillet et andet sted hen lige nu. Så den der 10'er har været lidt dyr for OB, som jeg ser det faktisk i en periode, at man ligesom har haft et fripas, der ligger derinde og kun tænder, når vi har kuglen. Det er for mig, at hvor fanden kan vi kigge hen? Hvem har den der type med succes? Nej. Jeg tror, det er svært, når du ser på nogle af de bedste hold. Det eksisterer ikke rigtig længere. Det er mega interessant, og det skal vi også til. Det er også et Søren ikke så Peters glimrende gengang ved dansk løbebord. Det tror jeg, der er styr på Søren. Men, jeg supplerede den fint. Ja, det tænker jeg. Søren, hvis vi lige skal vende lidt tilbage til det her med målmænd, det er noget, der fyldte rigtig meget det seneste døgn jo, og Vestrøm svarede også fint på det. Noget, han ikke kunne svare på, det var så i forhold til Hans Christian Bernard. Jeg tænker, at I også får en opgave i trænerteamet nu, at han har jo haft i forvejen et svært 2023, han stod bag Martin Hansen, får så chancen i kraft af de her skader, og leverer vel et fint efterår, og nu bliver der brugt rigtig mange penge på en rigtig dygtig målmand fra Norge. I må have en opgave nu som træner, og ligesom få samlet HC op, og få gjort ham klar til det her forår, hvor han jo formentlig stadigvæk skal spille en rolle som, om ikke andet så en hård konkurrent til Myhre her. Hvad er dine overvejelser om målmandssituationen, og om Bernards rolle i det, og hans situation? Ja, men altså overvejelsen har egentlig sådan været, altså det er ret klare. Altså, vi har stået i en situation, eller vi står i en situation nu, hvor Martin er ukampdygtig. Han kan ikke træne. Han har nogle ryg-issues, som er ret svært at diagnostisere. Altså, det er svært ligesom at sætte et andet perspektiv på hans recovery-tid, og hvornår han er tilbage, og hvornår kan han bruges i kamp, og det kan gå hurtigt den ene vej, men det kan også gå rigtig hurtigt den anden vej. Så den situation er voldsomt usikker. Og så har vi
Magnus, og vi har HC tilbage. Er der en af dem, der får en problematik, der ryger et baglår, så har vi en keeper tilbage. Så der skal ikke gøres noget, det er jo tydeligt. Og så er det det her med, hvad gør man så? Går man ud og henter en på en kort periode leje, igen et lucky punch, forsøger man at finde en eller anden ung keeper, som kan stå back up, som man ikke rigtig tror på, så videre. Nej, det var det her, vi besluttede os. Det synes jeg var en dum idé. Vi besluttede os for at styrke målmandssetuppet og hele teamet omkring det der, og så bringe noget ind, der har en større sikkerhed i form af Vilja overfor Strømskudset. Og det er, jeg synes, det er sådan en mere moden beslutning, som peger i retning af, at vi tager vores det der nedrykningsspøgelse, det tager vi seriøst på alle måder. Der er ikke råd til at lave fejl, kan man sige, på den der position, hvor vi er ekstra skrøbelige nu, hvor Martin Hansen, som er jo en fantastisk keeper, er ukampdygtig og ikke trænerbar lige nu. Men hvad med Bernard? Altså, han må have det svært lige nu, tænker jeg. Ja, men det er der ikke nogen tvivl om, at det kunne man da godt lige se på, da han modtog beskeden, men jeg kan sige, at han var måske bedste mand til træning i dag. Så reagerer godt og viser mig en klasse reaktion på, at han havde en rigtig, rigtig stærk træning i dag. Også på kommunikation, ikke bare på redninger, men der var noget tilstedeværelse. Så han har grebet kampen fra dag et, og det skal han have stor ros for. Okay. Morten, hvad sidder du og tænker nu, hvor vi taler med Søren? Jamen, jeg sidder og tænker, jamen, vi er jo spændte på, hvordan de her kort, de skal blandes. Noget af det, vi også har snakket om nogle gange, det er de her kanter, men det er jo ikke kanter helt, Søren, som vi måske har kendt dem tidligere, vi skal forvente at se i efterår, eller i foråret her. Det er lidt nogle lidt mere centralt stillede kantspillere, hvis det giver mening at sige. Altså, tidligere synes jeg, vi havde meget brede kanter, men det virker som om, vi kommer lidt mere ind omkring vores nier i det system, du vil praktisere, i hvert fald indtil. For det var også noget, det Bjørn sagde, at der kunne godt være et system frem til Omsdag, som vi kalder det. Nedrykningens. Den kan du få en anden dag. Klaring. ja, men og så måske et system, fremtidens system hedder måske i virkeligheden en 4-3-3-variation med nogle 8'ere, men indtil da, så virker det som om, at vi får en lidt anden type kantspillere at se. Måske, og det kommer måske også til at give sig udtryk i, hvem du så vælger til de pladser. Ja, altså det. Det er jo sådan, at når vi har bolden, så ser jeg gerne, at vi er sådan relativt fleksible. Og det, man kan sige med OB, før jeg tog over, var det jo sådan relativt smalt faktisk. Med en firekæde med backs, som var relativt lave, og kanter faktisk, som lå ret tæt på 10'er-positionen også. Så okay. Det er lidt noget andet nu, fordi nu bliver kanterne skubbet ind, det giver jeg da ret i. Fordi vi har brede punkter via vores wingbacks, ja. Som ligger relativt højt. Så det er ligesom at bringe en palette ud af sådan offensive muligheder. Vi har både brede punkter, og så er der punkter inde i mellemrummene også. For ligesom at give mere bredde i vores spil. Har vi også scoret på et par indlæg her i preseason, og man kan sige, at vi har jo ligget relativt lavt på frekvensmæssige indlæg i de sidste 2 år, hvor vi har været det hold med første indlæg i ligaen. Så ligesom for at åbne op for noget nyt, nogle gennembrud i de brede rum og i halvrummene, komme ned under modstanderne og få lavet nogle gode løb og bevægelser ind i feltet, hvor vi angriber med begge backs og begge wingbacks. At det er jo i virkeligheden, jeg har jo solgt det her over for spillerne også, fordi det, når man siger 5-2-3, eller man siger 3-4-3, så bliver det sådan hurtigt med en defensiv ting på. Men gå ind og kig på Sporting Lissabon. Se på, hvordan de fører den portugisiske liga lige nu. I akkurat samme formation. Jeg arbejder med nogle af de samme presstrukturer. Jeg arbejder med nogle af de samme opbygningspositioner, som er fleksible, som er dynamiske. Jeg vil gerne have en ving, der spiller bredt. Når vingen ligger bredt, så kan det være vingbakken, der ligger inde i halvrummene osv. Så det er nogle af de ting, der er rent offensivt. Så kig på Sporting Lissabon. Ja. Det er klart. Hvordan man gør det her, og så må jeg se, om jeg kan få det her personale, jeg har til. Den har du, Simon. Jeg skulle bare lige forstå, at det er Sporting Lissabon, der kigger på OB, eller hvordan er det? Vi skal kigge på dem. Lad os bare kigge på dem. Ja. Men jeg synes også, Peter, bare lige med det her med angrebskonstellation her, fordi det er jo meget sjovt. Jeg har i mit hoved oprindeligt, der var Katri og Kjærumgaard, Luka og Katri var jo lidt konkurrenter på den samme position, men du har faktisk fået en plads til at spille dem samtidig i en omgang her.
Er det fordi, ja, du godt kan se Baskim i den der lidt indertrukne rolle omkring spidsangriberne, eller hvordan ser du, de to kan fungere sammen? Ja, altså ja, Baskim er jo blevet en, hvad skal man sige, en klog spiller. Altså det handler også for mig om at, ligesom at finde nogle rum til ham, hvor vi ikke skal kræve så meget på hans dybdeløb, hans lange, seje, dybe løb ned bag ved forsvaret og sådan ting. Men prøv at finde en eller anden rolle til ham, fordi han kan se stikningerne. Han skal have rigtig stor ros for sin pres, altså for sit defensive spil, hvor han gør en kæmpe forskel for os. Det har vi også set i det høje pres, som faktisk har fungeret rigtig fint her i de første kampe. Så finde noget til ham, som giver os plads til at spille en Luka, som har størrelsen. Han fylder ind i feltet. Han er en, som kan komme på de indlæg, som kommer fra vores wingbacks. Og det her med, at han har noget range i sine ting. Han dækker store områder rent offensivt, når vi angriber ind i boksen. Og det giver lidt mere mening i forhold til at spille wingbacksene. Mm. Hvor jeg synes, at nogle af de kampe, særligt Randers, når vi så kom til brede gennembrud, så manglede vi noget derinde, som kunne komme på det indlæg. Eller, jeg ved ikke, om jeg husker den sidste chance mod Nordsjælland i 93, hvor vi kan vinde 2-1 på Don Dietzson. Fri hætter. Altså, hvor Luka havde stanget den der ind. Altså, det er ligesom bare for ligesom at karikere det på jer. At det giver os lidt mere perspektiv i indlægsspillet at have en med noget fylde som Luka. Score også på et hovedsted over i mod Elfsborg og i Borås. Altså. Mm. Så der er noget der, som er interessant for os også, synes jeg, i forhold til at få noget ud af Luka. Mm. Og så er det her med Don, jeg ved ikke, om jeg snakker om det også, altså, hvor er han henne, vores topscorer? Mm. Og der har jeg sådan forsøgt at arbejde lidt med ham over i venstre side. Han har også været skadet derude, han har kun spillet 20 minutter indtil nu. Men se om på en eller anden måde også, vi kan gøre det lidt mere fleksibelt, fordi hvis jeg spiller ham til venstre, så tager jeg hans signaturafslutning væk fra ham, altså den der indadgående afslutning på hans venstre fod. Så det er noget, der er noget der ikke måske helt går op for mig endnu, som jeg skal have svar på i de næste to kampe. Hvordan sørger jeg for, at vi også ser Don der, hvor han er aller bedst. Så der er stadigvæk nogle nuancer i det her, og forhåbentlig kan jeg finde en eller anden fleksibilitet eller dynamik i det, som kan komme alle til gode. Hvis vi lige må holde på dig i 5 minutter mere, Søren, jeg ved godt, det begynder at blive sent, så har Peter lige et spørgsmål. Jamen, det var egentlig en betragtning, og så vil jeg... spørgsmålet, jeg ved ikke, om det er, om jeg kunne lukke dig til at gentage noget. Først så vil jeg bruge min første samtale med dig til at rose dig. Og det er bare det, jeg synes, vi skal være gode til at rose hinanden. Jeg synes bare, at det er... Jeg har hørt dig ud til traditionsfesten, der sad jeg i de skjulte gemakker sammen med Martin, og vi lyttede til dig, din tale, din Braveheart-tale, som jeg har døbt den. Og så også den måde, du taler til os på nu, jeg synes bare, det er den nye æra i, måske både i OB, men også i fodbold generelt. Jeg synes, det er... Jeg kan afsløre, redaktøren her, han har skrevet åbenhed, og så har han lavet et hjerte rundt om her og vist mig en seddel nede på bordet. Og det er bare kæmpe, kæmpe props for, at du taler lige ud af posen, og det ikke er så farligt at tale med dem, der omgiver en fodboldklub. Så kæmpe ros for det, du er super god til det. Nej, så det vi hører, om du vil, det var bare en ros, men om du vil, kunne du prøve at, for nu, der er faktisk næsten 600, der ser med lige nu. Kunne du prøve at gentage, jeg ved ikke, om du kan huske, hvad du havde på hjerte den aften oppe i traditionsfesten. Hvad er det, du synes, vi kigger ind i som klub og som fællesskab? Jeg synes, du havde nogle gode budskaber. Jeg ved ikke, om det kan være sådan en afrunding, ja, Martin. Ja, det tænker jeg også. Så du kan komme videre. Men jeg synes bare, det var så godt, det du sagde, om du vil prøve at gentage nogle af de tanker, du havde. Hvad skal fansene, der lytter med her, ligesom tage med sig ind til foråret i forhold til at tro på sagen? Ja. Ja, jeg forstår godt spørgsmålet. Ja, godt. Og det er vigtigt. Altså, det er på alle måder... Altså, hvis jeg skal sende et budskab, så er det det her nu med, at vi ved... Altså, vi alle er klar over, hvor det er, vi befinder os lige nu. Vi skal være ekstremt ydmyge, og vi skal kun have én ting i hovedet lige nu, og det skal vi sige til hinanden, vi skal overleve.
der er intet af det her, der bliver kønt. Der er ikke noget, der bliver lige til for os. Altså de der forventninger, dem skal vi se, om vi kan generere til et eller andet andet. Altså noget mere brugbart, vil jeg sige på en eller anden måde. Så vi ikke er så påvirket af historikken og de ting, der er sket. Og det er jo det vigteste for mig, at vi, det er en kliché, men at vi står sammen og så forstår situationen, vi er i lige nu. Og det er en accept af hvad skal man sige, at vi ligger, som vi selv har ret, min påstand inden for det her. Så ja, nu jeg ved ikke lige præcis, hvad jeg skal sige omkring det, men uden at det bliver plat og gentager mig selv og sådan ting der, men der er noget med at vi er nødt til at forstå det alle sammen, fans og så videre. Det kan være, det bliver afgjort på en målscore i sidste runde. Det er der, vi er nødt til at være. Det er der, vi er nødt til at starte. Og så er vi velvidende om, at når det her det kører, så er vi i gang med at bygge roping. Altså hvad er det, I kommer ud og kigger på, når I ser os? Vi er meget bevidste om den proces, der ligger der på spor 2. I snakker selv om, at det kan være, der sker et formationsskift til sommer og sådan ting der. Men det er ikke der, vi er nu. Vi er ikke i det der romantiske hjørne, hvor vi drømmer om at se et eller andet. Men jeg kan garantere jer for, at det er noget, at vi er rigtig mange mennesker, der elsker den her klub, der tænker på hver eneste dag, hvad er det? Hvad er det, vi skal give jer? Hvad er det, vi skal give byen i forhold til at til I kan stole på os? Mm. Vi skal bygge noget tillid op nu. Vi skal finde ud af, hvem det er, vi er, og hvem det er, vi gerne vil være. Vi skal finde ud af en måde at spille på. Vi skal rekruttere derefter. Vi skal sætte ild i hele lortet, om det er muligt. Og det gør vi sammen. Det, at der skal være noget. Den klassiske tålmodighed bør være til stede nu, fordi det bliver et langt, sejt og hårdt træk. Og jeg synes allerede, nu har vi vist noget. Jeg synes, vi har vist noget sammenhold i transfervinduet. Jeg synes, vi har vist noget villighed til at bringe noget kvalitet og ligesom være mere faste i det, vi gør, og den måde, vi arbejder sammen på. Det skal give noget håb, men for helvede, hvor vi står sammen her. Altså det er det, der skal sørge for, at vi har et hold i Odense i Superligaen til næste sæson. Og det er number one. Og så finder vi ud af det, og vi arbejder knaldhårdt på det konstant. Hvad er det, vi vil være, og hvordan vil vi se ud? Fordi vi skal mere end det, vi er lige nu. Søren, lader vi blive punktummet herfra. Fantastisk at høre, og tusind tak, fordi du lige, det blev til en halv time her til sidst, og du tålmodighed fra din side af, også i forhold til de tekniske issues i starten. Tusind tak, fordi du ville være med. Og, tusind tak, fordi jeg måtte være med. Det var fedt. Det var dejligt at se jer også. Ja, det er lige præcis. Det var godt, vi fik den til at virke. Ja, det var godt. Ha' det godt nede i strukturelt, og god arbejdsløst. Ja, pas på live, ikke? Tak for det. Ja, pas på live. Hej. Vi slikker smidt lige den her på. Hvad er dit bedste bud på... Nå, det var ikke den, jeg ville have. Det er ikke det her. 2-0, det kunne ikke være skidt, jo. Den kunne man da også tage. Så til OB? Ja, selvfølgelig. Vi tager den anden med tro på sagen lidt senere, så. Fordi det er det, vi skal. Aftens anden jingle. Det er aftens anden jingle. Efter to timer. Efter to timer og 7. I skal jo, hvis I lige skal have en pause, må I gerne... Jeg kunne godt bruge en cola. Ja, Simon, han har lagret det over. Han er en god mand. Han er rigtig makker. Det er jo fedt. Altså det kunne jeg bare mærke undervejs. Altså man blev opløftet, og altså det er jo en lortesituation. Er det levende ord, Simon? Godt life. Ja, det er levende ord. det er levende ord, men man kan sige, ja, åbenhed bliver der sat hjerte om, og det er jo det. Og det, jeg synes også, man kunne sige autenticitet og ægthed og nærvær, og han taler jo et sprog, som man kan forstå, i modsætning til nogle af vores tidligere cheftræner, så synes jeg, han kommunikerer i øjenhøjde med os og med vores lyttere, og det tror jeg også på, at han gør med spillerne. Jeg tror på, at han kan få dem med på det projekt, som han lige har fortalt over til os. Han siger også, at han lytter til dem, og det har han jo brug for i den situation. Altså, han har brug for et omklædningsrum og en trup, og de er mange i truppen, og de skal være glade, og de skal dem som er jo erklærede træningsspillere, men er med for at højne træningskvaliteten, de skal også tro på det her projekt, der ikke synes, det er røvsygt, at det er det, vi skal. Og han har en kæmpe opgave, nu vil jeg ikke blive ved med at holde på ham, men han har altså en kæmpe opgave i at skulle balancere det her
rædselsscenarie, fordi han talte også, da vi var sammen og lyttede til ham ude på stadion, og der har også været fanarrangement, hvor folk har hørt noget af det samme, at det her med at tale meget ind i alvorligheden, ja. Det kan også stivne det så for nogle af de unge. Altså, vi for eksempel en Bernard, hvis han skal stå, det ved vi jo ikke, hvis han nu skal stå, kan det stige ham til hovedet, eller kan det gøre ham bedre? Altså, det som leder for sådan en kæmpe trup, hvor en ret stor majoritet ikke spiller. Ja. Hvor mange er så utilfredse? For hvor mange kan spille ud af 28, Peter? Jamen, der vil det jo cirka... cirka halvdelen, ikke? 50%? Ja, det vil være en lille smule under halvdelen, jo. Ja. Altså, det vil jeg umiddelbart vurdere. Så han vil jo få et... Han vil have noget sådan noget team management. Ja, det er der jo selv. Altså selv. På alle hold er der jo nogen, der synes, at der er en idiot, der man ikke spiller. Præcis, sådan er det, det. Og man må bare sige, det er jo Søren der. Jeg synes, jeg tænker også, det du sagde der. Men vi skal jo ikke sparke bagud til Alm. Jeg kan se, den er lidt i debatsprog, det er jo klart. Alm var jo Alm. Og jeg fornemmer faktisk, at der var en pointe fra ham ret tidligt. Det her med, at Søren han virker til at gerne vil forstærke billedet af, at han selvfølgelig har været med. Ligesom resten af fodboldverdenen, er han selvfølgelig med til at vurdere, hvem skal komme, om skal der komme nogen. Det der lidt firkantede Alm noget, det var jo meget charmerende, at vi havde en, hvad hedder sådan noget, en principfast træner, men det blev også måske for quirky. Og jeg er i hvert fald meget mere tryg i, at han kan få de her 30 spillere med sig i sådan en Braveheart-stemning, end Alm kunne. Alm er måske mere en medløbstræner, hvor vi er oppe og skal forfine noget. Jeg ved det ikke, det er sådan måske lidt firkantet set. Ja, altså... Jeg tror, og jeg glæder mig bare til at se. Jeg håber, at Søren Krogh, også fordi han er det menneske, han er, virker det til. Vi er jo menneskekendere, Simon. Det må man bare sige. Dalgaard-typer. Jeg håber, han får en god lang fodboldkarriere, for han virker til at være... han virker til at have et godt hjerte. Det ved også, Benjamin har også fortalt nogle gode ting om ham, så jeg håber, han, uanset om han så er i OB et halvt år eller fem... Du gerne være lidt længere end et halvt år, for ellers er det gået rigtig skidt. Jamen, det ved man jo aldrig. Nej, så er det, han blev købt jo. Så er han jo købt. Fordi vi syver og kvaler til Europa. Og... Ja, nej. Men tak, fordi han har lyst. Og fedt at lege for. Og det er jo også, synes jeg, nye toner. Bjørn, det blev også nævnt i sporet, altså gør jo det samme. Det der med, at vi kommer med ombord. Altså, ja. Så kan man sige, så sidder du og skal høre om otternes placering inden centralt i banen og sådan noget. Og man kan sige, jeg tror, vores lytter synes, det er spændende. Og jeg synes også, det er nogenlunde spændende, men alene det, at han går ind i den, det er vildt, og forklarer den, og fortæller os, og tænker, jeg vil faktisk skide på, om der sidder nogen fra Viborg og lytter med, og du bliver klogere, og alle bliver lidt klogere, men alene det, at han, hvad kan man sige, involverer sig i den samtale med os, på den måde, som han gør, synes jeg, vidner over overskud. Ja, en fed overvejelse omkring Baskin også, hvordan han sådan set, kan bruge Baskins styrker, for det er jo lidt, vi har jo tit talt om, at Baskin har rigtig mange kvaliteter i vores, vi vil gerne presse bold, men vi også har svært lige at finde ud af, om han passer super godt ind i det system, som han har skulle spille. Kunne man overveje, så altså nu laver vi redaktionsmøde på fodboldmikrofonen, kunne man overveje, når han har tid, og han er i Danmark, og sæsonen er slut, og vi er blevet nummer 9, og det er gået stille og roligt, kunne man overveje at lave en paneldebat med Søren, hvor han sidder, at, og så har vi alt det drikkevarer med, om det så tager 3 timer, altså det er sådan noget Dan Hammer-afsnit, hvor vi bare går helt og så kan han jo spørge, han kan jo stille spørgsmål til os, og så, og så kunne man have nogle nye med i det panel, der ikke har været med før, og sådan noget. Jeg tror bare, hvis han er med på præmissen om, at det kan godt tage lidt lang tid, og vi får lidt at spise og sådan noget, så kunne det blive hyggeligt at tømme hans hoved. Tag i sommerhus. Men det tror jeg faktisk, at der har, vi talte jo tidligere faktisk før, Alm, det der med, hvilken træner vil man gerne have ind, og der kan jeg huske, Morten Oben sagde det her med, det skal være en OB-træner. Ja. Og det var Alm jo sikkert også, men Søren Krogh virker virkelig som en, der brænder for den klub her, og han går totalt helhjertet ind i det her, og tænker jo både på kort sigt og lang sigt og sådan noget. Han er virkelig klubbens mand, og en klubmand, synes jeg, selvom han kun har været her i 2 år. Altså der kan man godt mærke, at han har været altså han er en fodboldmand, og har været i Brøndby som spiller, og i FC Nordsjælland, hvor det også, fordi de dyrker det der virkelig klub. Ting. Og jeg vil gerne... Og også det med, at han sikrer så meget fokus på kultur med holdet og sådan noget. Altså, og han skal jo... Det noget for ham. Den rolle, han... De ting, han siger til os, det ved jeg også godt, når han en dag er fyret eller er hyret af nogle andre, så vil han jo stemple ind på samme måde i den næste klub. Men det er det her, jeg forventer, at den til enhver tid siddende cheftræner eller spiller for vores trup, der vil jeg gerne have, at man siger sådan der... Og jeg vil gerne have, at man agerer sådan der.
Fordi det er den måde, man bygger klubber på, og så ved vi alle sammen godt, alle der følger fodbold i moderne tid, at Lars Høgh findes ikke mere. Mm. Altså, så vi har ikke spillere her i 25 år. Vi har måske nogle enkelte, en Tony, der kunne være ende med at få 25 års jubilæum. Og Søren er her i nogle år, og så er det helvede lidt i kulissen. Men det der med, når man er her, så er man her på den der måde. Det kan jeg enormt godt lide. Det er sådan lidt David. Mm. Altså, David Nielsen, han sparker også døren ned i Grækenland og vil slå ihjel for nogle fremmede grækere. Mm. Og så er han der i halvanden måned, og så sådan, okay, jeg gav alt, hvad jeg havde. Mm. Og det er jo det, man gerne vil have. Og det er jo det, jeg tror, alle fans responderer også på tribunen, det der med. Jeg har også lagt mærke til, da vi skulle skælde spillerne ud i den her sæson, der var Rami en af de første nede at få skæld ud, hvor man tænker, okay, en ung gut, lidt kort kontrakt og sådan noget, at han går ned og tager de der, det er også lidt, det er bare point. Mm. Så de skal sgu stemple ind, når de er her, så skal de nok. Jeg tror også, at klubbens ledelse er blevet forelsket lidt i ham i forhold til den proces, de var i december, hvor jeg ved, at der var store, erfarne Superliga-navne, for eksempel David Nielsen, der også var til samtale, men jeg tror, at de dels har tænkt, don't rock the boat further. Vi vil gerne have en, der kender truppen, og på den korte bane ikke skal bruge 2 måneder på at kende spillerne. Ja. Men også den der, de har kunne se, at han er kommet med den her ild i jeres rekrutteringssamtaler. Det tror jeg helt sikkert. Og så bliver det næste jo, om de kan omsætte det til at vinde nogle fodboldkamp. Fordi det, indtil videre er det bare snak. Ja, indtil videre er det jo snak, og det er jo lunkne træningskampsresultater. Ja. Og jeg glæder mig jo til det hold, der spiller den første kamp i morgen. Det vil jeg da holde øje med. Jamen, de skal møde. Bliver den streamet? Det ved jeg ikke. Ja, det siger de jo, at alle kampe bliver streamet dernede. Men det er et hold, der ligner Viborg, og det giver jo en indikation om planen. Men OB skal jo så ligne Sporting Lissabon. Dem har du jo fulgt tæt, Simon. Det er faktisk noget af det, jeg har brugt rigtig meget tid på her i efteråret. Ja. Det nogle gange har jeg faktisk valgt prioriteret... Det store rabbit hole med portugisisk fodbold. Ja, det er en god idé. Jeg er med til Braga. Ja, men det er jo... Klart Braga, mand. Jamen, det var... Det er jo det, jeg tænkte på. Det er rigtig godt. Og du mener, Sporting Lissabon, det er rigtig godt. Vi vidste... satte sig på at snakke videre i noget tid nu. Ja, ja. Vi skal have en afgørelse på... Det er klart, vi kigger lige over i... Er der kommet... I producer-hjørnet? Er der nogen, der har... Svaret er... hvor mange... Har du fået nogle meldinger, Andreas? Der er nogen, der kommer til at skrive det i chatten, så jeg. Det er, ja. 8 rigtige. Ja. Okay. Hva? 14 rigtige. Okay. Hold da op. Godt. Ja. Hvad kan man vinde? Ja. Er det stadigvæk en plakat? Det plakat og t-shirts. Og en autograf, det synes jeg stadig, du skal tilbyde, Simon. Og så smider jeg jo oven i, at man kan komme ned på Forbejdernes Efterskole og spise valgfri frokost. Okay. Altså ikke valgfri frokost, men I må komme. Nej, man må ikke bestille menuen, vel? Nej, okay. Vinderne må komme, og jeg, før vi gik op, gik på, der sagde jeg, man må faktisk komme og få 5 frokostmåltider, hvis man har lyst. Det er et lille klippekort på 5 frokoster. Ja. Man, hvor man sidder i forvejen. Hvad for noget? Hvor man sidder sammen med dig. Altså er det ved kaptajnens bord? Ja, det kan vi. Ja, jeg sidder jo sammen med eleverne, så det kommer man også ud over sammen med mig. Ja. Er det præmien, Maxen? Det er præmien. Så Morten, han smider 2 billetter ind i puljen, og jeg smider 5 måltider i puljen. Ja, det ligger unægteligt pres på den, der kommer sidst, jo. Det er det. Og vi supplerer op med... Men stemmer for dig en t-shirt og en plakat her. Og man må godt gå 2 gange til buffeten. Jeg bliver ved. Og hvad er det rigtige svar? Det er en carport. En carport. Du vandt en carport til en pokalfinale. Ja. Fra. Hør man. Og det burde det faktisk være den, der så ingen, der har Hørmand. Ja, der er sådan en tiebreaker. Hørmand med os. Nej, okay. jamen, det er rigtigt. Det var jo aparte, jeg var pissesur over, at jeg ville gerne have været over som neutral tilskuer og se pokalfinale. Jeg synes, det er spændende. Det er stort. Spillet i kampen. Det er kampen. Ja, og så hissede jeg mig op, skrev sure mails, fordi der var jo cirka 8 neutrale billetter til salg til den kamp. Og så fik jeg meldt mig til alle de internetkonkurrencer, jeg kunne finde for at få en billet. Og så ringte de til mig og sagde, først troede jeg, det var sådan en eller anden phoner. Jeg sagde, nej, vi har et bud til dig her, du skal lige over og vende en carport. Så det vil jeg rigtig gerne. Og så, fordi jeg synes jo, livets store dage afvikles i hvid skjort. Ja. Du bliver gift og begravet og alt muligt skort. Jeg skulle til pokalfinalen som neutral tilskuer. Og vi har faktisk fået at vide, I må ikke tage klubfarver på. Nå, nej. Der har du ikke lige læst memoet. Det er ikke lige lurt. Og det, der var så fint, det var, når vi så skulle ind på banen, så skulle vi ned forbi Brøndby-tribunen.
Og der kommer jeg så gående. Og det er ikke fordi, de flipper ud over at se en hvid skjort, men de flipper lidt ud over at se en hvid. Ja, det gør de jo. Ja. Så det var, det var ikke fint. Og så laver jeg jo, jeg er jo første sparker, og den sidder bare. Ligger den på pletten? Ah, fandme tæt på. Og så fik jeg en kamp på. Så tillykke til. Det er Jan Feodor Frederiksen. Det er den slags, de kan ud på Akonavej ude i ØB. Ja. Ja, ja. Der er det sådan noget. Det træner bare sådan jo. Ja, ja, det er det. Det er præcisionsfodbold. Præcisionsfodbold. Vi går lige lidt videre i... Ja. Vi får lige en quiz om... I vil ikke høre mere om den carport? Nej, okay. Nej, billeder måske senere. Den der. Der er en YouTube-kommentar her. Ja, det er sgu meget godt. Fra Adnos. Ja, vi fik ikke lige spurgt om, hvad tidshorisonten så var. Nej, men ved du, den der melding, den overrasker mig. Adnos skriver på YouTube, et lille virtuelt konfetti-rør for meldingen om køler. Ja. Det er nærmest en signing af en midtbanespiller. Ja. Altså det der med, at både Bjørn og Kroh siger, at der går ikke så lang tid, som vi har frygtet. Nej, det var det. Jeg tænkte nok, det var det. Det er derfor, de kendte. Ja, jeg tænkte, det er jo også ikke det. Altså, hvis alle var klar, der ikke var sket noget, så havde man jo ikke snakket. Så jeg tror, det er den der vip, der har været i det. Sådan lidt, han er sådan lidt, det går lidt bedre. Mm, og så er der en eller anden lægetype, der har været henne. Så sådan, det er ikke så slemt. Du ved, sådan lidt, det er ikke er du så slemt. Læge? Er du læge? Kunne man bare lige... Ja, her er der en pille og sådan noget. Ja, præcis. Jeg har også det her spray. Storsprøjt. Og så går det nok jo. Du må tage tre af dem her i døgnet. Det er Panodil. Du må ægte kigge ind i, hvad skal vi spille kamp? Det sagde I før. 16 kamp. 15. Ja, 16. Potentielt set 16 kamp. Så siger man, okay, hvor mange kamp ved vi, at han misser? Han kan ikke spille mod Viborg. Det ved vi. Og sige, hvornår begynder det så at blive en... Slutspillet med de sidste 10, det begynder jo omkring 1. april. Ja. Der er jo alligevel 2 måneder til. Det er det. Så det må være det der med, hvis de kigger ind i, at han skal misse 2 kamp, og så er han... Bænkspiller. Så er han måske en bænkspiller i nummer 3. Så kan jeg også godt forstå, at man ikke bringer mand nummer 29 ind. Ja. Som du skal bringe integrere. Ind med et løfte. Altså du skal også ringe til et eller andet, der kan starte inden for OB i en nedrykningskamp om 10 dage, og så sige til ham, du starter inden. Mm-hmm. Så skal du sige til ham, du får en kontrakt på 2 kampe, hvor du får 100.000 per kamp. Altså, hvem skulle give det? Det er jo svært. Jeg vil også gerne, men det er jo ikke det. Så jeg synes, det er dejligt, at også igen, at Søren faktisk siger det. Ja. Og, der tegner sig faktisk et billede af, at mange af de ting, som vi undrer os over, når man så spørger de ledende figurer i OB, så giver det jo faktisk mening. Ja, så svarer de godt for sig. Ja, fordi fra jeg gik til at have kæben ned omkring anklerne over, at OB købte en målmand mere, så er der landet på, at det giver da faktisk god mening. Fordi der er jo mange... Og det samme med sekseren. Ja. Der er stadigvæk lidt bange nu. Der er stadig lidt bange, og venstre bange fik vi ikke spurgt til, men angrebspositionen lyder også som om... Der er nogle tanker. Der er nogle tanker i gang. Ja, der er tanker. Nå. Men der er jo... Men så skulle dit sådan spille i den anden side, det var så lige... Det er det, vi skal jo stadigvæk være bekymrede, og det er han jo så også, Søren Kroh. Han siger jo, at det kan blive afgjort på målforskel og sådan nogle ting. Ja. Fordi når vi kigger ud på de sociale medier, der er nogen, der skriver katastrofe. Og jeg tror også, jeg godt må citere Daniel Jakke Ramming for at sige, at han er dybt skuffet over, at der ikke kommer noget ind. Jeg tror, at Daniel, ligesom alle andre også nu, vil jo også bløde op, hvis han nu fik at vide, at køler, det var bare for sjov, det var noget, de sagde for sjov, han er klar. Så han er klar i kamp 3. Han er klar i kamp 3, så bliver det jo mindre katastrofe. Mm. Men jeg er da mega bekymret. Jeg tror, og så er det sagt, jeg kan ikke huske, om jeg sagde det i vores, det der bold predictions. Jeg tror, at vi er under stregen på et tidspunkt, inden vi er færdige med sæsonen. Og det vil jo, i de uger, vi er det, er der ed og dank med dårlig stemning i vores podcast og på Fyn. Omkring OB. Ja. Fordi så er det jo ikke sådan noget, så er det jo det vi nogle gange kan gøre, ja, men hvis OB lige vinder, og hvis vi lige slår FCK, så har vi jo 3 point mere og sådan noget. Hvis vi lige pludselig ligger med 2 point op til en redning i en runde eller 2, så er presset stort her. Ja. Og det, jeg tror, vi ender der i løbet af det her forår, ender vi med at være ned og vende i noget drama. Og det tror jeg bare, vi skal være klar på alle sammen, fordi selvfølgelig kan vi vinde mod Viborg, men man kan også bare tabe mod Viborg i den første. Og det kan godt gå lidt skævt, inden det bliver godt. Så jeg tror, vi skal forberede os på, det gør jeg i hvert fald mentalt, jeg forbereder mig på, at det bliver rigtig spændende. Hvordan forbereder du dig mentalt på det? Det gør jeg ved at have overvejet det. Jeg ved ikke at have overvejet, at det er et scenarie. At jeg tror, det bliver rigtig svært. Altså, jeg tror, jeg tager blandt andet til Viborg. Alle sammen til Viborg, Martin. Ikke Martin, vi skal alle sammen til Viborg. Selv midtrygeren kommer til Viborg. Ja. Ej, jeg vil gerne opleve det, og jeg vil gerne bakke up, som Lars vil sige. Jeg vil gerne bakke up om det, og jeg vil gerne
Jeg vil også gerne moderere min syn på det undervejs. Altså jeg vil gerne, også når vi så ligger under stregen, så vil jeg ikke sidde her i podcasten og så sige, nu er vi rykket ned, eller sådan, du ved. Jeg vil gerne fastholde, at det er 4-5 nogenlunde lige usikre hold, altså ustabile hold. Og så tror jeg tror ikke, vi rykker ned. Jeg tror, vi kommer til at klare den i de der head-to-head-kampe. Men det skal nok nå at blive mere spændende, end man lige tror. Ja. Der er en, der lige spurgte på et tidspunkt, hvad vi tror, hvis det der utænkeligt siger. Når vi rykker ned, så rykker vi bare op igen. Jeg vil så sige, jeg tror ikke, at der er ikke noget sådan økonomisk skrækscenarie i den forstand. Jeg tror, Niels ville holde et niveau i et år i hvert fald. Prøv at høre, det er 100 gange værre, at hvis Niels i morgen udgav en pressemeddelelse og sagde, jeg er faktisk ved at være lidt småtræt af at være OB-ejer. Jeg kunne godt tænke mig, der var nogen, der bød ind. Ja. Så vil han få 29 grækere og 100 kineser, der ringer i morgen og shiker. Og en tyrker fra Vejle. Det scenarie er jo faktor 1000 værre, end at OB rykker ned i en sæson. Det overlever tyrker fra Vejle, der brænder ind nogle kønne. Og det er jo det er derfor, at de gerne vil have, at vi også hæpper på regnskabet. Altså, at Enrico Agostinho Company taler så meget i Excel-ark, og de skal have sorte tal. Og jeg tror virkelig, at Thorborg, han på et eller andet tidspunkt i midt-tierne, sagde, nu har jeg hældt en kvart milliard i det her. Jeg ved godt, at jeg har fået et netværk for det og alt muligt. Ja, jeg har tjent lidt og sådan noget. Ja, det er fint nok. Men ikke mere nu. Jeg tror ikke, han gider lappe flere af de huller der. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at det næste, der sker efter Thorborg, det er det, der foregår i Horsens, det er det, der foregår i Venstre, Vejle. Det er det, der foregår i Vejle. Ja. Vi får selvfølgelig det samme. Vi får noget fra udlandet. Mm. Vi får jo ikke en ny, der hedder Bjarne, der bor i Otterup. Altså, vi får jo en... Torben fra Middelfart. Han har også nok at lave. Vi får jo selvfølgelig et eller andet udlandsk mysterie af et ejerskab, som ejer noget i Schweiz og noget i Italien, og en klub i Indien og en i USA. Det kan jeg slet ikke være i. Så jeg kan leve med, at vi frygteligt rykker ned, men det overlever fodboldklubber altså. OB er jo også på vej op nu. Vi er også på vej, men vi skal ikke have en ny ejerskab, og så rykke ned. Så er det jo Esbjerg. Altså, så bliver det jo sådan et... så er det jo 10 år i skyggen, eller 20 år i skyggen. Går det ikke i betalingsstatusen? Esbjerg? Ja. Det er meget godt. Det er en kæmpe råd der. Eller det er det, ham Horsens-fanen. Prøv at høre et scenarie. Jeg fik faktisk en pressemeddelelse fra Esbjerg den anden dag med, at der var en lokal ejerkreds, der havde tilbudt at komme ind i klubben, og fordi de amerikanere ud, men amerikanerne, de havde ikke... De havde ikke hørt noget. De ville ikke. De havde ikke svaret. Nej, de sidder i Sachsen. Kæmpe sidder i Sachsen. Og hvor er det egentlig fint, at mens vi taler dommedagsscenarier, så kører du lige en skål chips, og står du på skærmen, at svaret er en cardboard. Ja. Og sådan er livet jo. Der er en rådmand, der spørger noget her. Team Værmund, han spørger på Facebook, hvem skal score målene? Vi har jo talt rigtig meget målmand og sekser. Ja, hvad gør vi med de kunstgræsbaner, Tim? Hvordan vil du løse det med de kunstgræsbaner? Nej, nu skal vi... Nå, okay. Nu synes vi skal holde på bolden. Ja, det skal i hvert fald. Jamen altså, hvem skal score mål? Det er jo ikke... Det må de sådan set gerne gøre alle sammen. Men det lyder jo på Søren Krog, som om, at Luka i hvert fald skal ind og score. Og så var det lidt interessant det der med, at topscoren faktisk er den sværeste for Sebastian systemet. Ja. Det er jo så også interessant, fordi... De vil gerne have Kadri ud til venstre, og så Luka i midten. Det er jo voldsomt med både Kadri og Dieterson til venstre. Ja. Jamen, så skulle Dieterson jo så overspille fejlvendt, og så vil man tage noget fra ham, det er de øget og sådan noget. Fordi man må sige, at han har jo utrolig godt spark med venstre ben. Så vil han så komme til indlæg måske. Jeg ved ikke, om han er en, der overhovedet gider aflevere. Nej, og det lurede jeg sgu også lige lidt over det, men når man skal spille mere på indlæg, og han siger, at vi har kvalitetsspillere, der kan slå indlæg, Den gør det jo ikke så tit. Nej, det skulle jeg sige. Altså heller ikke Charlie, hvis han kommer ind. Det er heller ikke indlæg. Nej, det synes jeg ikke. Det er sådan noget cutback, fordi han er kommet helt til baglinjen. Ja, altså. Han dribler den helt ind. Jeg ved ikke, om Wusu kunne have. Han har en indlægsfod. Det kunne han godt have. Jeg tænker mere fra venstre side, synes jeg ikke, der kommer så mange gode indlæg. Nej, men hvis nu Mortensen kunne blive frigjort. Ja. Han har jo, det har vi også hørt i podcasten, det har I jo snakket om, han har en god indlægsfod. Jeg ved det ikke. Jeg synes, jeg har altid haft et cross på finger. Jeg synes jo, han har lavet nogle mål i hans korte tid i OB, som er sådan noget britisk fodbold. Sådan rigtig forholdmål. Han kommer først på bolden og får hættet den ind. Selvom og... det er tørvært, han stadig mudder til. Ja, det er en spiller. Og så kender jeg ikke Kieran Gård endnu, så jeg håber bare, at vi får en fed periode for ham, at han får lov at spille. Altså, fordi han har ikke fået seniorchancen i OB endnu. Så det håber vi får lov at se i foråret. Men det er jo et dyrt forår, hvis der er ingen af dem, der kan ramme målet. Hvis det kramper op foran kassen, så er vi på den. Ja. Så. Men det hjælper selvfølgelig på, at de andre ikke scorer tre kasser i hver kamp. Ja.
Ja, ja, det er det. Men der skal stadigvæk scores nogle mål. Ja. Nå, Morten, det er jo, der går han simpelthen lige til bidet. Vi skal lige have en ny quiz om lidt. Indtil da, så kan Morten lige svare på den her fra Simon Puk Svalling, der spørger, hvilken Star Trek-kaptajn er Mortens yndlings? Jamen, det er, det er Kirk i Shatners udgave. Men jeg vil sige, at jeg er også glad for Captain Pike i den nye Strange New World, som er en klar anbefaling herfra. Mm. Det siger mig ikke en skid. Men jeg håber, Simon og alle andre fik noget med det her. Enkelt nummer 3. Jamen, altså, man skal tro på sin egen evne, ikke? Og man skal tro på de muligheder. Altså, vi skal tro på, at vi har mulighederne for at få et godt resultat. Ikke? Det er det, der handler om. Om man så tror på, at man vinder 2-0 eller spiller 1-1 eller sådan noget, det er sådan set bedøvende ligegyldigt. Man skal bare tro på sagen. Som sådan. Og det har jeg jo navngivet mit hold i Supermanning. FC Tro på sagen. Det kunne desværre ikke noget stå der. Det, jeg tænker sgu, det lugter af guld til mig i vores supermanager-pulje. Ja, i hvert fald nemt herinde. Jeg plejer helt væk. Hvis vi lige skal gøre det der angreb færdigt, fordi nu så jeg lige, at Lyngby, de har åbenbart hentet ham der, Nikolaj Futte, eller Nikolaj Barton Frederiksen. Ja. Men OB har jo så valgt ikke at gøre noget. Vestrøm siger jo, at de har overvejet alle positioner, men det må jo være, fordi de har set noget fra Kjærumgaard i opstarten. Ja. De har set Finger score 6 mål over i Sverige her i efteråret, og så er der jo stadigvæk Kadri, så vi skal måske se de der to legemål, der er kommet retur som OB's tilgang. Det forlyder jo også, og det har vi også hørt allerede før han siger det i aften, Søren Krogh, at han ser jo noget potentiale, noget perspektiv i Luka Kjærumgaard. Det kan man jo også sige, det er jo også en form for en tilgang, så arbejde med. For Søren Krogh har ikke haft mulighed for at arbejde med Luka Kjærumgaard, og det kan jo godt være, han har siddet og tænkt, også om alle perioden, at vi mangler en type ala ham. Og det har han jo så fået nu, formentlig også til en fornuftig hyre, som man kan betale. Jeg kan egentlig godt forstå, jeg vil sige, da vi snakker om, at vi gerne vil have noget til tre kæder, der tænker vi jo nok midtbane, forsvar, angreb. Nu har vi så ikke lige den fulde indsigt i målmandskabalen her. Nej. Men angrebet var nok også, blev også mere og mere min sidste prioritet. Ja. Ja. Og Phil, han har gået på skole med Barton, eller han inde i YouTube. Det skriver det. Phil, han skriver, gik på skole med. Ja, okay, det er også. Det blev jo, udover at Alexander Aas er anden madanmelder, så er det jo dagens anden overskrift. Men hvis vi lige kigger ud væk fra OB, jeg var jo på TV2 Fyn inden, og der havde de også Morten Brun igennem, der havde sagt det der med, at han var egentlig okay rolig på OB's vegne, fordi konkurrenterne havde heller ikke styrket sig voldsomt. Nu ser vi jo lige, at Randers FC, de har jo både mistet ham her, angriberen Kamara, til Midtjylland, og nu har de solgt Philip Bundgaard til Brøndby. Det må jo alene lige være en svækkelse af dem. Vi har ikke det fulde overblik, Skov, men... Og så har de handlet i B93. De har handlet over ved Engstrøm. Okay. Nå for de har købt en... det kan Benjamin måske, hvis han ser med, lige melde ind. Kan vi få Engstrøm til at ringe ind og sige, at de har købt den i sækken? Faktisk skuffet over. Flipper ud. Fordi det, de har købt en, der hedder Tamar Bani på 20 år. Det lyder virkelig... Det lyder til, at han er hurtig. Så jeg ved ikke, om det er noget, altså Benjamin, hvis du ser med, så må du lige melde ind i chatten, om han kan noget ham der. Ja. Fordi det er jo faktisk, det havde været et rejsescenarie for mig. Altså det, for mig svækker det der Randers, at jeg ved godt, Kamara, det er hvad det er, men Bundgaard, det er den er spids for dem, tror jeg. Ja. Og ellers så, altså Lyngby, der er jo også lidt, trafik også med træner, og de har også mistet nogle af de her islændinge, og også Muniesa mistede de også. Men man har også hentet et par spændende spillere rundt omkring. Så de har egentlig også gjort en masse ting, men man må også have nogle usikkerheder derovre. Ja. Skal vi lige kaste et blik igen på OB-truppen her, og så måske lige tage en runde på det, som Michael Sommersby Nielsen han spørger om i forhold til... Ja, jeg kigger på den. Han spørger nemlig Bjørn Poulsen er anfører, men skal vi have ny anfører? Hvad tror I? Og det fik vi jo ikke spurgt Søren Krogh om. Men han har jo sagt det. Han har sagt det, at han træffer en beslutning, mens de er i Spanien. Og jeg tænker, så obstruktion har han sagt det, ikke også? Ja, hvis man kigger på, hvem der er anfører i morgen, tænker jeg, at man får et... Det er vel Kadri. Jeg tror, det er Baske mere. Ja, eller Slots, hvis han er frisk. Jeg tror, han er glad for Baske. Jeg tror også, bliver Baske. Ja, det bliver det også... Men så er det igen, så er det en anfører, der kun er et halvt år i OB. Ja, det er det. Ja.
Det skal vi bare have. Det er moderne fodbold. Fordi ellers så kunne det også være køler jo. Men han spiller jo så heller ikke lige de første par kampe her. Det tror jeg er en dårlig idé. Jeg har det ikke så stramt med det der med, at så løber han ud. Altså, det, jeg tror, han er en trooper. Basken må gerne. Det er også okay, at Basken slutter. Ja, som anfører. Slutter med bindet, det er fint. Ja. Det gjorde Høen også. Det er jo også en gruppe nu. Nu var der jo en form for faglig sparring mellem dig og Søren Krog, så du kan jo, vi kan jo lige arbejde. Vi melder Basken. Ja, Basken. Det er vores. Og så lærer han Slots op, så kan Slots tage de 2 år, inden han skal videre. Nu bliver han jo forlænget, og så skal han så... Quiz. Vi skal have en quiz fra Peter Brix. Ja. Jo. Så vi skal have telefonnummeret på skærmen igen, Andreas. Ja, og nu skal de jo lade være med at skrive svaret i chatten. Ja. Jeg tror også, den er svær. Er den svær, eller er den for svær? Ej, nej. Det er jo bare det er jo spas eller. Jeg har jo ikke nogen bonus med. Altså, jeg kan jo godt tage mit arbejde med at sige, at vi kan kode en hjemmeside til nogen i Morning Train. Men så kan det jo være, at har I ikke noget merch? Jo, det har vi. Okay, jeg kan godt love, at man får en, Morning Train trænings t-shirt. Det er faktisk rigtigt, det har vi. God kvalitet. Kæmpe, ja, den er faktisk, jeg spiller paddle i den. Det er faktisk ret lækker. Er den match-worn? Det kan man jo, det kan man bede om. Kan man få en match-worn, paddle-worn, t-shirt? Ja, det kan man. En paddle-worn. Man kan godt lige sådan fornemme, at jeg har spillet i den. Hvad hedder det? Ja, det får man selvfølgelig med. Nu er det blevet trend med det. Nej, mit spørgsmål er, når jeg har morning bar, er det rigtigt? Vi har Lars med. Vi har lavet vores egen øl, så man får... Og det konkurrerer ikke på nogen måde med vores hovedsponsor, fordi de er ikke i markedet. Det er en lille sjov merchandise. Man får ølene, og Benjamin, du skal lige huske Benjamin, han har hørt rygter om mangel på B93. Nå, det kommer om lidt. Man får 2 øl og en t-shirt, og så får man SFO-præmien. Det jeg synes egentlig, jeg lægger mere på bordet, end I har gjort, men det er også lige meget. Man skal gætte på... jeg har sådan noget, slet ikke kan købes. Ja, det er sådan. Sæsonen 98-99, der ser jeg en OB udkamp, som jeg kommer til på en scooter. hvilken kamp er der at tale om? Altså, hvilket stadion eller hvilken udekamp ser jeg kørende til på en scooter? I? 98. Og det er Brofast? Det er... Det kan vi ikke sige. Nej. Der kan man så melde ind i chatten. I 98? Er det Brofast? I 98? Ja, det vil du ikke sige. Det kan man sige. Da man må selv gå ind og bruge internettet for at se hvilken række OB spiller i. Hvilken kamp kører du på scooter til for at se OB live? Det er ikke mig, i 98. Nej, jeg kan ikke stå over mig. Ja, det er det, man skal svare på. Jeg ved ikke, vores SoMe-manager, det er lidt et langt spørgsmål i crawler. Hvorfor det? Jo, lige præcis. Det er den måde, man lige skal kort det ned på. Ja. Hvilken by kører jeg til med ankomst på scooter? Det er flot formuleret. Godt, Mitry Jan. Lige melder ind. Og jeg har lige, og jeg er jo ikke noget memory man, så jeg har været inde på dansk fodbold. På redaktørens konto. Vil du sige, hvad kampen sluttede? Nej, så det, kan du gøre, så er det, sådan, det er i forvejen for nemt. Det er faktisk for nemt. Ja, så det bliver for nemt. Ja. Ja. Der er jo et sted mellem 11 og 15 svarmuligheder. Ja. Og nu kan jeg allerede se, at der står en stikflamme op på telefonen, fordi folk skriver bare ind. Det er jeg ikke. Vi har ikke noget lyd på, jeg vil have sagt. For helvede. Det forstår jeg ikke. Kim Hansen. Hvad melder du der? Jeg tror, det er, at... umiddelbart tror jeg, det er mere hos Kim, der er et problem. Ja, men det skal vi have respekt for, sådan noget der. Ja. Kan vi lige få nogen, der skriver, at der er lyd på? Jeg spørger lige på skrift i tråden nu, er der lyd? Mm-hmm. Det vil jo være... Det er stadig ærgerligt. Ja. Uden lyden. Ja. Der er lyd. Der er lyd. Godt. Godt, Lars. Tak for det. Men nu må jeg lige... Nu gik det er også lige, for satan, der er lyd. Nu gik der, det er ked af, Kim, for så er det... Det er fejl 40, du. Okay, der er lyd, der er lyd. Tak. Kim. Vi kan godt læse det nu. Det der er lidt ærgerligt. Nu skal vi lige have tråden at skrive, at der er lyd. Nu skal vi have tråden til at falde til ro, fordi det jeg savner svar på stadigvæk, det er faktisk fodbold, relateret. Det er B93. Hvorfor svarer Benjamin ikke på spørgsmålet? Fordi... Benjamin ser meget B93. Kan vi få live til at ringe til Benjamin? Det er fordi, at det er jo, jeg er faktisk ægte. Jeg er faktisk interesseret i, om Randers er svækket eller styrket. Ja. De hælder Bundgaard ud øverst i hierarkiet. Altså, det er jo dem, vi skal have til at rykke ned, hvis det ikke er Vejle. Så hvis han lige melder ind, at ham der, han er totalt overkøbt. Indgår han bare lige at trække kniven frem nu? Ja, altså, jeg kunne godt tænke mig, at Benjamin lige melder ind, om han kan noget ham der. Tanner eller Bami eller hvad hedder. Ja. På den måde er jeg jo synes jeg det er en behagelig svækkelse. Ja. At komme fra B93 en 20-årig spiller, hvis ikke man tænker, hvis du nu bytter Randers ud med OB, så vil du jo være
mega lunken over den tilgang. Ja. Ja. Så det tænker jeg også, de er. Og det, det der med, det er sjældent, at der er, synes jeg, spillere, også jo, hvis man tager, jamen nogen FCK, hvor der bare er en, der klikker fra dag 1 og bomber løs, og det er en 20-årig mand fra B93. Så jeg er rimelig rolig. Og jeg, ja, tror, jeg tror, det er rigtigt set, at Randers, de kunne godt være... Vi snakker også, Lyngby har jo så... kommet en handy. Og nu har OB har jo hentet åbenbart en... Hvad var det, han kaldte det? Vores ven i Norge, en... det er sådan en labradorkeeper. Ekstraordinær forstærkning, eller hvad var han kaldte det? Monumental forstærkning, synes jeg. Ja, det var helt vildt. Ja, ja. Og Lyngby har så til gengæld mistet deres målmand, Kickenborg, som jo ja, også... Nu har, jeg ved godt, de har også hentet en keeper, men også en svækkelse på den post, tænker jeg. I hvert fald, at jeg skal køre noget nyt ind. Det går nok David Jensen fra noget hollandsk bold. Ja. Er det ikke rigtigt, at han er kommet ind? Randers har hentet Hobros topscorer, Muammar Baranja. Det er også bare så klassisk en Superliga-transfer, som noget kan være, at Randers køber nogen fra Hobro. Ja, det er... Det er bare sådan copy-paste. Ja. Altså, jeg kunne være... Det ville være så nemt at være sportsdirektør. Benjamin Melane, han er en dygtig offensivspiller, han er meget bare som god holdspiller, god dribler, han har et stort potentiale, har lidt Søren Bæv. Okay, det havde du ikke behøvet at skrive, Benjamin, men okay. Okay, jeg synes, det er en ubehagelig sammenligning. Ja, Søren Bæv, det er sindssygt. Dumt at bringe. Tag i morgen, eller hvad? Ja, den tager vi i morgen. Ja. Men er der lyd? Er der... Nej, det kan det gøre. Jeg tænker faktisk, vi lige om lidt ringer lige til Asser. Ja, man bare lige for os, han har jo også vejskravet og sådan nogle ting. Ja, hold kæft. Kan køre ind over. Og det er ligesom ham der, den fede ven fra 90'erne, der havde et eller andet. Han har Super Nintendo. Ja, han internet. Han har Wisecard. Altså har Wisecard. Skal vi hjem til ham og spille? Hvad siger du? Siger du, han har Wisecard? Han har flot, flot skjorte. Han har begge det. Skal vi have, er det for tidligt at få svar på Peter, ikke endnu? Ja, nu er vi rundt 250 svar derovre, jo. Små skader. Ja. Nej, de skulle ikke svare i chatten. De må ikke svare til den, fordi det er jo, så får man jo svaret, det er jo ikke fedt. Han er ikke på niveau med Philip Bundgaard, det er godt nok. Der er skal vi prøve også, måske med jer som bruger, at tage lidt hul på det der med sportsdirektørerne? Det er jo lidt, det er en stor en, vi satte i gang der. Ja, 22.40 også, altså vi skal jo, den skal inden folk, inden folk skal sove. Jeg skal lige sende et link til Asser, så hvis I lige kan padle imens. Ja. Jamen er der kommet nogen svar på Peters spørgsmål? Ved I, hvad det rigtige svar er? Nej, det er også jeg skriver det til dig på Morse. Men der er kommet nogen, der har gættet. Jeg morser det. Jeg kunne godt tænke mig, fordi vi sidder jo her og er faktisk en lille smule over, for det er faktisk det er en fin hjælp, når jer, der sidder derude, lige skriver, hvad der ellers sker i Superliga-klubberne rundt omkring. Så hvis I, jeg ved godt, det er en podcast om OB, stemmer for den podcast om OB, men det der med lige at kigge rundt sådan lidt Superliga, så kan I jo, jer der lytter og ser med, lige skrive, hvad sådan... Hvad synes I er de mest markante handler, der har, som vi måske lige bør vende? Hvem er de bedst? Hvem står godt? Ja. Vejle? Nå, ja, det kunne jeg jo også. Har hentet Victor Lind. Ja, det er det, som, hvad står der? Manne eller Monne? Manne, ja. At vi gerne lige, vi kan bruge et par minutter på at samle vinduet. Det er også lidt det, vi er i gang med, med lige at vende. Kan du finde det frem måske, Brix? Eller jeg kan også selvfølgelig også... Nej, det skal jeg nok prøve. Nu jeg lige har... Altså, du ved, sådan en altså på internet. Oversigt. Der er lyd, får jeg at vide. Så godt. Når der er lyd, eller ja. Jamen, hvor finder man... Ja, det ved jeg jo godt. Hvor er den bedste oversigt? Er det på... Transfermarkt. Tipsbladet.dk bliver der sagt fra vores... Redaktionslokalet. Der må være sådan en her. Ja, vi sidder lige og googler lidt her for åben mikrofon. Ja. Vi er glade for, at der er mange, der er stadigvæk, vi har ligget på de her 500 seere i snit hele vejen. Der er en, der godt kunne ønske sig, at Mathias Greve kom til OB. Nej, meget enig. Ja. Men måske ikke realistisk, tænker jeg. Nej, det kommer ikke til at ske. Det kunne være sommersigning. Ja, præcis. Altså. Bundgaard er ikke på plads endnu, får vi at vide. Nej, okay. Den er ikke officiel endnu. Nå, på den måde. Nå ja, så der kommer en domino i det. Hvad hedder det? Hvor mange svar har I fået på
42, der er kommet, så jeg tror jeg, vi er klar til at afsløre en vinder på... har I fået svaret fra Peter? Fik, ja, de fik svaret før der. Det er meget... Er der 0? Der er 0 rigtigt, er 0 rigtigt indtil videre, så er vi nødt til at holde den kørende lidt, ikke også? Der er ikke nogen, der har ramt med halvdelen. Skal du give en ledetråd? Ja, udgangspunktet var Viborg. Så jeg kører fra min scooter fra Viborg. Du kører på det eller fra Ørum uden for Viborg, eller lidt uden for Ørum. Skal vi sætte en række på? Ja, altså, der kan du sige... Ja, altså, det er jo i 98, så det er første division. Og det, der jo ligesom snyder lidt, det er, folk tænker jo, at du kører fra Glamsbjerg. Jamen, jeg boede et, efter jeg blev færdig med gymnasiet, så skulle konen op og være dyrlæge, og oppe på en anden grisefarm. Så boede vi lidt uden for Viborg. Ja. Lidt uden for Ørum, faktisk, uden for Viborg. Så det var der ham der X-Factor, men hvad hedder han? Martin fra Ørum. Ørum. Ja. Kæmpe, jeg tror, jeg måske passer ham i børnehaven. Jeg skulle sige, altså, måske, det er rygte. Er Frank Vam ikke også deroppe? Jo, det kunne han sagtens være. Ja, tror jeg. Sagtens. Ja. Så den forlænger vi lige. Den er stadigvæk op for grabs, hvis man ved, hvor du kører på scooter. Og så har vi har et overblik her. Hvidovre, de har hentet én spiller, og det er Thomas Jørgensen, U19-spiller fra FCK, de låner ind. Og så har de mistet nogle gutter til forskellige klubber. Markus Lindberg har spillet en del i efteråret. Ja, han er Jensen er stoppet. Eller Jensen er stoppet. Lyngby henter målmand David Jensen, offensiv midtbanespiller, Enoch Otto på 19 år. Mm. Gustav Fraglo, 18-årig Midtjylland-talent, Fynbo. UKS'er. Det er Lukas Licens fra Belgien, 22-årig centerback. Det ved ikke, Simon, hvad. Og Nikolaj Barton er så kommet her. Lyngby har så mistet Mads Kickenborg, Sanders Ngabo, Mark Muniesa og Gylfi Sigurdsson. Ja. Vejle, det er en udsendelse i sig selv. Hold da kæft. AK Jacobsen ind, David Kolina, venstreback, Victor Lind, højre ving, Kevin Kustovic, central midt, Lundrim Hetemi, central midt fra Fredericia, og Oliver Amby er kommet ind, og så har de mistet Vladimir Asic, Yasin Asunun, Christian Gammelgaard, Gilly Rolandsson og Lundrim Hetemi, det forstår jeg ikke. Okay. Han skal vel spille der. Nej, jeg er sgu ikke sikker. Der har været et eller andet med ham der ind og ud, faktisk. Nå, men det er klassisk Vejle-vindue. Ja, det må man sige. Ja. Randers Ogura ud. Nej, ind. Målmand Ogura ind. Det var ham, der droppede to mål med OB for et par år siden i Nordsjælland. Det er den vildeste mål, der er gået ind ud på stadion. Ja. Sådan. Oliver Sandén fra Toulouse er kommet ind på venstreback. Mohamed Fusueni fra Sturm Graz, højre ving. Og Tobias Klüstner er kommet tilbage fra en lejeaftale. Ud af gået Kamara, Klüstner så sendt videre til Sønderjysk igen. William Kostrup, venstreback 19-årig, kommet ind. Jeg sejler lidt lige nu. Alexander Nyborg ud. Og det er jo så uden de her seneste, der lige er sket nu her med, med deres midtbanemand, der er på vej til Brøndby. Bundgaard som deres profil. Jo. Ja. Og hvem mangler vi så i nedrykningsspillet? Viborg. Ja. De har mistet Alassane Yata og Paulinho. To angriber. Paulinho, det var en, der i forvejen var udlejet. Og så er der kommet tre spillere ind. Nico Mansel, målmand. Og så Malik Aboubakari fra Malmø. Den er svær at vurdere for mig. Den og Stipe Radic. Så det var lige en hurtig opremsning her. Vi mistede også et par seere undervejs. Det er en umulig opgave. Ja. Så, hvad siger Weisgeier? siger, det skal nok gå. Vejle har også hentet ind i Fulham. Og Omen melder ind. Morten Omen melder ind. Ja, et timi eller tilbage igen til Fredericia. Ja, men det er jo det. Der er jo gang i noget cirkus i Vejle, og det var lidt det, vi også så i OB jo i sommer. Det her voldsomme trafik. Og jeg har det også, nu vi snakkede udenlandske ejerskaber tidligere, den bliver jo tit solgt til fans og medier, det her med, at jamen, nu kommer der en ejer ind, der giver os et netværk, så vi kan få nogle andre spillere, man ellers ikke kunne få. Mm. Og den tror jeg altså ikke helt på, fordi en spiller havner i en klub, fordi den ikke kan få noget bedre. Altså, så det kan godt være Vejle eller OB, hvis de fik et netværk i Kroatien, så ville den der kroat stadigvæk vælge en bedre klub, hvis han fik muligheden. Ja, tænker jeg. Ja, det er måske bare mig, der... Der er nok mange elementer i at skifte klub, jo, men ja, det er nok sådan cirka det vigtigste kriterie. Det er jo, altså hvis Real Madrid spørger, så tager man jo dem før end så mange andre.
Skal vi lige lukke Asser ind i snakken? Asser er der med sin pande nede. Men har vi fået, kunne vi afgøre quizzen? Er der kommet rigtige svar? Nå. Ja, det er faktisk, der bliver nikket. Der er kommet rigtige svar. Nu er der kommet rigtige svar. Og nu tror jeg, vi kommer til at få lidt samme udfordring med Asser, som vi havde med... vi havde med Bjørn, fordi, eller måske med Søren Krog, fordi jeg fornemmer, at vi her i studiet ikke kan høre Asser, men folk kan. Kan I høre mig? Ja, vi kan ikke høre dig, nej. Men det kan publikum garanteret. Så den skal vi have løst, og der løste vi jo ved før, at, der bliver ringet op. At Søren Krog var med på et videolink på computer, og at vi så ringede til ham på en telefon samtidig. Og det ved jeg ikke, om vi kan hos dig, Asser. Men vi kan prøve. Han tænker lige højt nu, kan jeg se. Ja, publikum kan høre ham. Det kan dem, der skal spørge, altså ikke. Så lige at skrive, om der er lyd på i kommentarsporet. Mens vi padler, så kan vi jo, mens vi ordner teknik. Ja. Hvem har vi trukket over i studiet? Vi kender ikke svaret jo endnu. Nej, men nu, jeg tror, der var seks, der havde rigtigt. Ja. Trækker I bare en derover, så kan vi se, den er på vej, kan jeg se. Ret spændende jo egentlig, altså hvem der går ind og vinder. Ja. Altså jeg siger til jer, det må ikke være Benjamin Jacobsen. Rigtig spændende, hvem der vinder. Ja. Ja, vi arbejder lige på sagen. Men er det ikke sådan, at du først fortæller svaret, og så bagefter får vi videre? Jo, svaret var Holstebro. Så det er simpelthen OB's, OB vinder 3-1 i Holstebro. 3-1 i Holstebro. Ja. Sikker sejr. Ja, hvor langt er der? Det er en god time på scooter. Den kører. Jeg havde ikke. Frank Bram er fra Ørum. Frank Bram er fra Ørum. Ja, okay, det er så udmærket. Ja. Det er så godt med lidt. Ja. Svaret er carport. du kørte på en carport. Svaret er carport. Den stod også lang tid på vores... Den stod der længe. Ja, men tillykke til vinderen, jeg ved, vores folk. Og det er Frank, der faktisk går ind og vinder. Ja. Jeg tror, der har været lige på modstregneren, Frank han vinder. Kæmpe tillykke til Frank, der vil både være øl, t-shirt. Ja, det er Frank Vam. Det er Frank Vam, der vinder. Altså, jeg kan næsten ikke, altså, det er jo, vi kan ikke tage alle de præmier igen, men det er mange præmier. Ja, det er mange præmier. Ja, det er vildt. Det er vildt. Og Frank, han melder bare ind i chatten, hvis han skal have en autograf på en plakat. Også for Simon og Carport. Det er der ikke nogen, der har... Så skal det være skrevet. Så skal det være skrevet direkte til bagom. De har jo dialog med præmierkuglen. Ja, okay. Godt. Ja. Men det tager jeg ikke ilde op. Fedt, Frank Rasmussen. Nu prøver vi lige at ringe til Asser. Det er sgu vildt nok, alt det der teknik. Goddag, Asser. Ja, så kører det, så kører det. Okay. Vi kan høre dig, og folk kan høre dig, og vi kan se dig også. Hvor er vores skjorten? Ja. Den er jo taget af, fordi at jeg ikke har fået nogen bukser til sidste år, sagde Bjørn Vestrøm, at man altid skulle køre sæt. Så det er uden skjorte. Pyt med skjorten. Bukser, jo. Ja. Jeg plejer jo at have dem krøllet, så det får jeg også nogle gange noget røg for. Ja. Var du i natholdet? Ja. Det er jo faktisk ret stort op nu. Ja. Eller hvad? Nej, det snakker vi ikke om. Det er klart. Til gengæld, og så lukkede det, efter Martin havde været med. Ja. Det er et flot baggrundsbillede, du har der. Det står altid lige oven på sofabuden. Det er ikke noget, jeg har rykket i dagens anledning. Nej. Okay. Hvordan går det i København, altså? Hvidovre er det jo. Ja, jeg var lige, da Bjørn meldte vinduet lukket i OB, så var jeg lige op forbi Hvidovre for at se, om der skete noget deroppe. Og så sagde de, at nogle af de bedste handlere, de havde gjort, det var alle de ting, de havde afvist i transfervinduerne. Så det kan man måske trøste sig ved, at man kan godt have et transfervindue, selvom der ikke bliver hentet lige så mange ind, som man måske havde forventet. Nu skal vi grine, men Ivan Rostrøm, han melder ind med breaking på vores skærm. Og man kan sige, lige nøjagtigt, den beskæring, der er på billedet, beskæring hjælper jo. Det er fair, altså, det er også sent. Breaking. Det går du bare, som du har lyst til. Ja, så har ingen bukser op, jeg der meldt ind, fordi du siger, du ikke har noget til skjorten. Ja, det er sent på aftenen, men vi tænkte egentlig, at vi også godt lige vil høre dit take altså på OB-truppen her. Som vi jo har talt om hele aftenen, og vi har jo både hørt fra Søren Krog og Bjørn Vestrøm og så videre og så videre, og du har jo også et, du følger OB aller tættest, men du har jo også et blik på hele Superligaen, og også på de her konkurrenter til OB i bunden, som vi faktisk lige har gennemgået på,
og vi har jo haft så meget lup på OB, at vi har mistet lidt overblikket over resten af ligaen, men hvordan ser du egentlig OB stå i forhold til den opgave, der virker, eller der venter her til foråret med nedrykningsspil? Jeg tror, de har lært lidt af transfervinduet for et år siden, hvor de hentede nogle spillere ind på kortere kontrakter som Skøta og Sohora, og tænkt, det er måske vigtigt at holde fast i nogen som Helander og Nuk og Køler, som de har fået bud på, og så tænkt, jamen det gør så, at der måske ikke bliver skiftet lige så meget ud, selvom de mister en Helander om et halvt år. Så nu tror jeg, at de har tænkt mindre udskiftning, det hører vi jo også Bjørn sige, og så afvise nogle bud og prioritere det, så Søren Krogh kan arbejde med at skabe det sammenhold, som allerede er påbegyndt i efteråret, så han gerne vil have en gruppe, hvor han ved, okay, det her det er nogle folk, der for alt i verden ikke vil rykke ud af Superligaen, og dem, hvor han kunne være i tvivl om, de er klar til at spille en kamp mod Vejle i næste spilrund for fuld motivation. De er måske ikke en del af klubben længere. Her tænker jeg på en type som Tyler Berry, der måske ikke lige lignede en, der for hvem det betyder alverden, om OB lå i den bedste række i næste sæson. Så jeg tror, at prioriteten har lige så meget været på at holde fast på de vigtigste spillere, som det har på at få noget ind. Ja, præcis. Og hvad har du hæftet dig ved? Lad os prøve at tage fat i James Gomes her, som vi faktisk ikke har talt så meget om i løbet af aftenen. Vi havde en mand fra Horsens igennem, Nikolaj. Men hvad tænker du egentlig om ham, og hvordan husker du ham fra Superligaen? Hvad siger dine scoutkilder og programmer til ham og hans niveau, og det han bringer ind til OB? Noget af det, jeg håbede, OB kunne komplementere de nuværende midtstopper med, som de måske ikke har så meget af, det er noget fart. Fordi med Søren Krogh virker det som om, at den her forsvarskæde, den bliver rykket endnu længere frem, og det gør så, at man efterlader et endnu større rum ned bagved. Det har vi set i nogle af træningskampene, og der er det altså godt at have nogen, der måske kan både accelerere, men også har en topform, der er lidt højere end hvad vi ser hos for eksempel Helander, som spiller fast. Og der Gomes har faktisk en rigtig fin fart. Han er jo så også den her type, der er lidt kompromisløs og på nogle måder minder lidt om Ivancevic til det. Og Oliver Lund. Han har bare Han har bare nogle endnu bedre fysiske forudsætninger, fordi der er lidt mere højde og lidt mere muskelmasse. Så jeg synes, man får en endnu stærkere forsvar end Ivancevic, men det betyder jo så også, at han skal komplementeres af Slotager eller Helander, der måske sådan kan positionere sig og være lidt afventende. Så jeg tror, at det er meget vigtigt, at man får spillet Gomes rigtigt, så det ikke ender med, at man har to flagrende typer. Altså, jeg ved ikke, om der er plads til både ham og Ivancevic i det samme tremandsforsvar, eller om det bliver for risikobetonet. Okay. Noget, vi ikke har talt så meget om heller, det nu bliver der lige stillet et spørgsmål her, som vi faktisk godt kan tage op. Nogle af de her spillere, som jo ikke er kommet væk på en lejeaftale endnu i hvert fald, og som i efteråret var lang tid fra spilletid. Simon Puks Valling, han spørger til Gustav Gruppe, som jo vel er tredje valg nu på højre bak, kan måske også gå ind og gardere på midtbanen, men er det ikke bedste for ham at komme ud på en lejeaftale, altså? Jo, det er det helt klart. Altså, han kan spille, men det er jo ikke ens betydende med. Jeg synes jo, man skal have nogle af holdets bedste spillere på så vigtig en position. Jeg synes, en af OB's helt store udfordringer i efterårssæsonen, det var, at de havde meget få komplette kampe, forstået på den måde, at de havde meget få kampe, hvor de både spillede en god defensiv og en god offensiv kamp. Enten var det en god defensiv indsats som mod Nordsjælland, hvor man får point. Ellers så det rigtig fint ud offensivt, men så efterlod man alt for stor rum nede bagved. Og der mangler man nogle balancespillere, og det er jo de her 6 og 8, og jeg ved også, det er noget af det, Søren Krogh arbejder på i træningen, at få lidt flere løb ind fra den centrale del af midtbanen, så det ikke bliver så stationært. Og der tror jeg ikke, at Gruppe er løsningen på det, fordi han vil måske først skulle lære den her nye rolle at kende, og der vil han ikke være lige så flagrende som en af de bedste balancespillere, vi har set i OB i nyere tid, Kasper Nielsen. Det er jo sådan en type, vi hunger lidt efter, der i højere grad kan binde defensiven og offensiven sammen. Nu håber de så at kunne løse det ved at putte Ramiel Hartz derind, men om han kan bidrage nok i det defensive,
det er jo spændende at se. Jeg synes i hvert fald, det kan godt være, at vi diskuterer, om de er 6'er eller 8'er, sådan en type som Tribul. Men lige meget om det er en 6'er eller en 8'er, så synes jeg, det er nogle stationære typer, vi har, de nuværende centrale midtbanespillere. Og det ændrer Gustav Grube ikke på, og det var derfor, jeg godt kunne tænke mig, at man havde fundet en type, der kunne komplementere de nuværende typer lidt bedre, så det passede lidt mere til den form for fodbold, Søren Krogh ønsker at spille, hvor der kommer endnu flere løb og endnu mere drev med bolden på OB's centrale del af banen. Ja. Er der noget, du savner fra OB, det her transfervindue? Der har været meget snak om den her centrale midtbane. Ja, altså jeg savner mig den her balancespiller, fordi det er så vigtigt for OB i forhold til at binde holdet sammen. Men jeg tror, jeg kan godt lide, at der er kommet de her lidt længere kontrakter. Jeg har egentlig heller ikke noget problem med, at der ikke bliver handlet lige her inden midnat. Jeg tror, det var Bjørn Westrøm, der selv sagde, at dem, der handler meget tæt på deadline day, det er dem, der har forberedt sig dårligt. Det skulle vi måske også have forholdt ham til. Men altså, jeg hæfter mig også ved, at OB er i en svær forhandlingssituation, fordi når handlerne først bliver effektueret så sent i vinduet, så er det jo enten, fordi det ikke har været OB's første valg, eller spillernes første valg. Så det er lidt de muliges kunst. Ja. Og der er jeg også glad for, at man måske har tænkt, jamen, så vil vi hellere satse på Max Eidum, end vi vil hive en Kikovic-type ind et halvt år. Ja. Okay. Altså, er der noget, du gerne lige vil... Hov, mistede vi altså nu? Det tror jeg. Jeg er med på lyd, tror jeg, men jeg tror, billedet røg. Billedet røg, men, men du er med på lyd. Det er godt. Hvad hedder det? Men kan folk så også godt høre ham nu ude? Ja, folk kan godt. Ja, det var samme måde, vi havde Nikolaj med ombord. Er der altså noget, du gerne lige vil have med her på falderæbet? Nej, altså jeg har jo fået nyt fjernsyn på din anbefaling, ja. Martin. Det er jo noget, der er fyldt meget i SFO-tråden. Ja. Jeg ved ikke, om det virker, om jeg har fået indstillet det i sådan et 4-3-format i stedet for 16-9. Det ser meget smalle ud i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er det samarbejde, SFO har lavet med det nye træningscenter i Odense, der allerede har en effekt. Men I ser godt ud i hvert fald på skærmen. Det er flot. Jeg synes, Morten Skov har ikke haft så meget taletid, så jeg kan ikke finde ud af, om der er et eller andet med min venstre højtaler, og han sidder ude i venstre side af mit skærmbillede. Men ellers fungerer fjernsynet, så der skal bare lyde en tak for anbefalingen til redaktøren. Det er godt at høre. Ja. Det er jo da en klæret fejl på LG-fjernsynet, at man bøvler lidt med derude i venstre. Men det er ikke LG, det der. Okay. Så, ja. Det er TLC. Hvad hedder det? Altså... Hvordan er din mavesfornemmelse forud for foråret her? Ja, hvad tænker du om det hele? Hvad tænker du om det hele? Ja, bliver det guld, eller bliver det bare lige nummer 8? Jeg tror, at sidste sæson, da jeg genhørte podcasten fra Deadline Day for et år siden, og der var vi overhovedet ikke nervøse for nedrykning. Der talte vi meget om vi kunne komme i top 6, hvor at nu der er top 6 jo nærmest væk. Jeg er godt nok spændt på det. Altså, jeg tror, at OB har en mere hetero eller homogen trup, end Vejle har. Og det er det, der måske kommer til at redde dem. Jeg tror, at kulturen er lidt stærkere i OB's trup, fordi det er noget af det, Søren Krogh har været dygtig til at fokusere på. Så jeg ser ikke videre som nogen, der kan spille med, og jeg ser OB som klart stærkere end Vejle, og så er det status quo blandt de resterende hold i kvalifikationsspillet, og jeg kan heller ikke se dem sætte en steam sammen, så de skulle komme i nærheden af top 6. Så det kan blive alt mellem en 7. og 10. plads, men jeg tror, de nok skal klare den. Okay, den er købt, er den ikke den dag? Og det tænker jeg, det er godt. Altså, tusind tak, fordi vi lige måtte ringe til dig en sen torsdag aften. Men selvfølgelig. Vi talte jo nok ved i løbet af foråret. Ja, okay, ja, det er godt. Ja, det er godt. Hej, hej, hej. I mellemtiden er der... Du. Jeg har en meget nær ven, Ulrik Moseby, som også gik til stålet, og jeg plejer til at sige, at han skræmte tilskuerne væk, og så var det som op til mig at lukke dem ind igen. Han har en anden udlægning. Nu går vi jo ind i sidste time her på Transfer Deadline Day. Jeg kan ikke love, at vi kører hele vejen til midnat. Nu ser vi lige, hvor længe vi kan holde den kørende her. Vi skal i hvert fald nå en quiz mere. Ja.
Vi skal i hvert fald nå en quiz mere. Og det er jo, det er jo hos mig, den ligger. Ja, nu er jeg spændt på at se, hvad du vil byde ind med. Ja, jeg skal lige. Du sætter nogle pres der. Ja. Vil du levere 20 pizzaer i løbet af februar, eller hvad? Skrevet nogle bøger. Skal det ikke være noget inden for ens egen chef? Skriv en bog om mennesket, der vinder. Om der vinder. Kan I huske i gamle dage, der blev valgt til at tage Nyborg Strand til højrede ved livet på redaktørens regning? Det var dengang. Det husker jeg. Det var dejligt. Det var dengang. God aften. Nå, lad høre. Nu skal jeg jo lige. Nej, men nu prøver vi lige spørgsmål, så tænker jeg samtidig med at stille spørgsmål, så tænker jeg over, hvad den der bonuspræmie kan være. Da jeg er ansat i OB i 2007, bliver det måske lidt nemt, men nu siger jeg i 2007, der er der et transfervindue, hvor jeg som pressemedarbejder bliver bedt om at køre en spiller til lægetjek i OB. Mm. Og på det tidspunkt, der er mit køretøj, det er min morfars bil, som er en sådan en Polo Golf, den mindste model, du kan finde. Den havde faktisk tilnavnet Fancy. Det var model Fancy. Okay, okay. Og det var sådan en, der var selvfølgelig to forsæder, og så skulle man ligesom tippe forsædet, for at man kunne sætte sig ind bagved. Ja. Og spilleren havde sin agent med, så agenten sad på forsædet, og jeg sad på forsædet, og så den her spiller skulle så klemmes ind på det bagsæde der, hvor man sad virkelig klemt sammen. Og min morfar, han var jo gammel, og havde lidt problemer med at skulle se sig, altså at bøje nakken, når man skulle bakke. Ja. Så han havde fået installeret sådan en lastbillyd, når den bakkede. Mm. Så når den her lille bil bakkede, så sagde den. Så sådan startede den her spillers OB-karriere, ved at vi bakkede ud fra OCC i en meget, meget lille model Polo. Og så kørte vi ned til Christen Vildberg, hvor han skulle sidde i et venteværelse sammen med folk, der havde forkølelse. Bødelige og ja, ja, præcis. Og kom så derind og endte med at skrive noget med OB og spillede i OB nogle sæsoner. Hvem var denne person? Hvem var denne spiller, da jeg kørte til lægetjek i 2007? Ja? Okay. Svært. På deadline day. Og så på siger jeg ikke mere. Ej, okay, der kan man. Der var vel. Nej, det er på én deadline day. Der var to deadline days. Ja, vi får ikke nationalitet endnu. Nej, jeg skulle til at sige, er vi ude i et hello, eller er vi ude i et hej, Marker? Hallo. Hallo. Prøv at høre, imens snakken med Asse og Morten lige var væk, der har live tweetet en startopstilling. Vi skulle snakke om det måske i morgen. En startopstilling til i morgen? Ja, og, meget gerne. Man kan sige, det er jo. Der er en overraskelse på venstre vingbakke. Hvor han har skrevet, at vi starter med Lauritsen. Ja, og det er en spiller, der ikke er kommet til klubben endnu. Der er også lidt tid at rulle på endnu. Jeg tænker, han mener Mauritsen. Men ellers så hedder den jo vores nye keeper, Myhre, selvfølgelig, i Buret. Okay, selvfølgelig. Ej, selvfølgelig. Han starter. Og så er det Slotsager, Ivancevic, Helander, Owusu, og så Mauritsen, Trybul og Alhaj. Dietzen, Kadrik. Kan vi finde det der tweet? Måske lave en screenshot og lige smide det op fra live. Ja. Men det er rigtigt. Der er, altså, der kan man sige, Gomes er jo. Ja, det ved jeg sgu ikke, om han er ting, som starter. Han starter. Det er selvfølgelig lidt sent at komme ind og sådan noget, men det er vel. Så kan man sige, om det bliver, når vi nu står der den 16. oppe i Viborg, om det så er Gomes i stedet for Ivancevic. Det er i hvert fald sådan noget, hvor jeg lige tænker over det. Og så er det jo. Så lyder det jo til, at kampen i morgen også skal bruges på det her projekt Alhaj længere ned i banen. Ja. Og så det er sgu måske meget fedt at se med, hvis man kan. Ja, jeg tænker også, man skal kigge med, hvis man kan slippe afsted med i morgen. Ja. Har I godt internet ude i Herbrix? Hvad? Har I godt internet ude i Nej, men jeg har kundet med i morgen, så jeg kan ikke rigtig. Jeg skal selvfølgelig være sammen med gode folk i morgen. Ja, ja. Altså, hvis kan være, de har den kørende jo. Ja, det kunne være. Ja. Hvad tid er kampen? Det er jeg også sikker på. 11, siger jeg bare. Og for sin tal. Vi kan klokken 11. jeg mener, han sagde klokken 16, at var den sene. Men det er jo, 16 passer fint. Så kommer 16, man lige 16 er bedre, hjemme fra arbejde. Men man vil hellere se den først. Jeg tror, hvis jeg bruger. Nå, men det er sådan, det. Vi leder efter det sweet der, men jeg håber, folk kunne fatte. Vi tager den kommer op om et øjeblik. Så finder vi lige en kampstart, men det bliver jo i hvert fald spændende med den der målmand der, Brix. Det er jo, han kommer jo direkte ind og skal spille det totalt vink med vognstang. Han skal spille ham der. Så kom igen. Det her kommer der Leif Rasmussens Twitter feed, vi lige kan dele på. Det er så moderne det her. Der er
Og hvor langt er vi tilbage her? Vi er tilbage i 21. Ja. Det, tweetet er væk nu. Tweetet er væk nu. Har han lagt det op? Har han lagt det op som live eller alt om OB? Nå. Nå. Men se, Rasmus Kram. Jeg siger bare tal. Klokken 11. Kramer klokken 10 i morgen, så næsten er ret. Der er mange gode bud. Ja. Ja. Det er i hvert fald i morgen. Der er kamp i morgen. Ja. Ja. vi kæmper febrilsk for at få det her... Jeg tror også, vi kan gå så langsomt og sige, at det er morgen formiddag. Tweet det er lagt op. Det men, kan vi snakke den op, opstillingen? Ja, det kan vi godt. Andreas, jeg skal bjude dig af presse. Hvad hvis du filmer det billede, jeg lige sendte til dig, Andreas? Altså, jeg... Kan du ikke gå, Morten, eller Martin, hvis du går tilbage til holdet, hvis du går over til transfer den der, ja, så kan du jo måske løbe det igennem. Jeg synes, altså, Myhre på mål. Han forestiller med sin træningskampdebut i morgen. Ja, stor dag. Og så vælger Søren, han vælger simpelthen Slotzer, Ivancevic og Helander. Så Helander er kommet så over sin lille tråd over foden. Ja, det er han. Dejligt. Wusu tager højre. Vi har den her, nu. Højre vingbakke. Den kommer der, ja. Tak til PE399, der vi har den på YouTube. Vi får Trubul og Al-Hajj på midtbanen der. Ja. Og så den der kombination Kadrik her omgår Ditsen, som han skal have til at fungere. Mm. Og Ditsen til venstre. Med de skarpe indlæg. Ja. Ja. Ja, ja. Jo. Altså, det nytter ikke noget, du har Kjerm Gård ind, hvis du har to, der bare kører selv. Altså, Kadrik vil jo typisk træk og så spark på alt. Ja. Så du skal jo have Ditsen til at lægge den ind over. Ellers giver det ikke nogen mening jo selv. Der skal køres nogle long balls. Der er long balls, ja. Det er da fint. Det er da en kamp, man gerne vil se. Stasjak melder ind. Nej, for nok... det er klokken 11. Det er klokken 11, der er kamp. Men vi har fem bud nu, vil jeg sige. Vi finder en vinder lige om lidt. Den fynske messias spørger. Så vi kan ikke sige, at en OB har ansøgt, at det kampen bliver streamet i morgen, ja? Ja, så, det har de sagt. Jeg har ikke meldt noget link op, som sådan, men det må man holde med. Ja. Jeg tror, Leif har stillet sit tweet, fordi han også er blevet opmærksom på Lauritsen-Moritsen gate. Ja, ja. Autocorrect. Men skal vi lige tage en runde på Moritsen, fordi jeg er også lidt bange for, at han skal jo ikke ende som sådan en, der hele tiden bliver grinet af. Det er jo tydeligvis en, det er ham, der er første valg lige nu. Men hvorfor bliver der... Hvorfor er der jeg vil bare mærke, i en af vores transfer- og vinter-updates her på SFO, der... Altså, det er jo... Der er en kritisk skepsis omkring ham, i princippet er det jo sådan set en succesfuld transfer case, det man henter en mand, der skal konkurrere på venstre bak, og han sådan set ender med at tage pladsen, og ham, der var der i forvejen. Så han må i hvert fald være vurderet til at være bedre. Ja. Så på den måde kan man sige, at Moritsen har jo sådan set gjort det glimrende ud. Han kunne ikke gøre andet, end det han har gjort, Moritsen. Han har taget pladsen fra ham, der havde den i forvejen. Ja, jeg kan ikke lige minde, sådan, hvor mange kampe han nåede at have og få start og sådan noget. Jeg synes jo, han virker til, at han... Altså, vi er også farvet af, vi havde også, kan man sige, meldingen over fra Helsingør, og vi var sådan, om hvorfor lige det, og sådan noget. Men han skal også have lov til at vende sig til niveauet, og have lidt slag. Jeg synes egentlig, han har været udfordret i nogle kampe, kan man sige, lidt på farten og sådan noget, i hans defensiv. Men jo virker til at være en spiller med et godt hjerte, og så har han... Så skal han have lov at se. Vi skal jo se, hvad han kan i det her indlægsspil. Fordi en spiller, jeg synes, vi heller ikke snakker så meget om, det er Owusu. Det er egentlig nogle mærkelige noget med de bakker der. Fordi så var det Gruppe Adelgaard, så er det Mikkelsen, der egentlig spiller som den bedste bakker, hver eneste gang han kommer ind. Ja, altså den bedste bakker, han spiller. Ja, han må irritere træneren altså i hverdagen. Han er jo nok træls, så det er derfor, han ikke spiller. Det vil være mit take på ham. Nej, Moritsen, det er bare spændende. Jeg synes, at det er spændende at se, om han kan spille. Jeg vil hellere have Adelgaard spiller, fordi Adelgaard er en ungdomsspiller fra OB. Men jeg håber bare, at de kan konkurrere om det, og så presse hinanden lidt bedre. Og den startopstilling, det er Skov. Jeg tæller to akademispillere, ikke også? Jo. Slotsager og Kjermgaard. Ja. Men det siger Vestrøm også jo, at det er ikke lige det. Og det sagde og Tony også til os under aftensmaden. Ja, og der er heller ikke mange U19-spillere, der skal regne med at komme op og, og snuse til noget. Nej. Ikke før Obens dag. Og Lassen, han får ikke lov. Ikke umiddelbart. Nej. Men derfor, vi forventer jo stadigvæk også sådan en som Markus Jensen, at han kommer ind. Ejdom kan jo også komme ind og få spilletid. Ja. Det er jo ikke det undervejs. Ja. Men altså, ja, den er lidt, det bliver nok ikke det store, hvad hedder det nu, til egne talenter i et stykke tid. Selv Ving, er der noget med ham? Altså, har han været skadet? Eller jeg tror bare, han har været lidt overhalet. Han har haft et dyk.
Det er nogle sjove nogen. Og Mukolli, lige pludselig skifter man ham ind et eller andet mystisk sted lige pludselig. Han er vel nærmest topscorer i træningskampen sammen med Kjærm Gård. Det var han, det gik han jo. Ja, han lavede også en masse mål i Thailand, kan I ikke huske det? Jo, præcis. Han var jo, jo. Husk, at quiz-svar skal sendes på sms. Siger jeg lige til min bestman, Morten Jonsen, der er med i tråden. Nu tjekker jeg bare lige, at Morten, kan man sige, det er sådan, han får 8 kampe i efteråret. Og det ligner, at han starter ind i de 3 af dem faktisk kun. Ja. Han starter så ud mod, da vi tager 0-2 til Hvidovre. Der starter han så ud, og så får han de sidste 2 fra start. Mod Randers ud, og hjemme mod Nordsjælland spiller han, og han spiller 90 og 76. Ja. Hvornår er det, han griber den der bold og begår straffe? Det er hans anden kamp, det er ud mod Midtjylland. Og tager 2-1. Det var ikke så godt. Det må man ikke. Det var ikke super godt, nej. Altså, jeg synes, han har... det kan godt være, at jeg bare lige tager den der Midtjylland med, men der er... Jeg kan i hvert fald huske, hvis Mauritsen spillede samtidig med Bjørn Paulsen, så havde vi et relativt højt expected fuck-up niveau. Men har man ikke også lov til det, når man du ved, når man kommer op for første jo, anden kamp og sådan noget, det er måske også... Kan man ikke lige have lov, inden han, du ved, bliver korsfæstet? Jamen, det er det, jeg var henad af, at han har fået en lidt hård velkomst, men det, sådan er det jo. Altså. Har han det også på staten? Det er sådan i SoMe-verden og SFO-tråd og sådan. Ja, det man kan sige, altså han er jo tæt på i den forstand, at han kommer ligesom, han får debut i runde 8. Ja. Det er sådan midt september, der har nok noget transfervindue landsholdspause der. Og så han får en spilletid i alle kampene minus 2. Hvad gør han det? Så han kommer ind i kamp 8, 9, 11, 13, 14, 15, 16, 17. Ja, så hvis han zoomer lidt ud og så tænker på sin egen, så har han jo egentlig landet fint i en sulig klub. Ja, han slutter som første valg. Han slutter med at starte ind i de to kampe. Han skal da være tilfreds. Det skal han. Han er flot første efterår af Moritzen. Og kan han ligge på, så er det jo, kan det vise sig udmærket. Så er det jo fint. Jeg skal lige se, kigge på vores redaktion, om vi har rigtige svar. Jeg har lige sendt jer det rigtige svar, for så tror jeg, vi lukker quizzen, fordi der er blevet breaket noget i kommentarsporet. Har vi et rigtigt svar? Det har vi. Ja. Svaret på, Svaret på, hvad man kan vinde. Ja, det har vi stadig fået at vide. Hvad kan man vinde? Jamen, jeg tænker faktisk, at vinderen... det er ikke en fin bøger igen, vel? Nej, vinderen... Alle har de. Jeg kan ikke komme af med Mirante i Madrid. Vinderen skal der ned i studiet og... Være med? Være i en udsendelse. Nej, okay. Han kommer med i en udsendelse. Stille et par spørgsmål til panelet i udsendelsen og sådan noget. Ja, det er genialt. Overvære en podcast optagelse. Og man må være med, hvis man har lyst, selvfølgelig. Ja, man samtykkebaseret podcast. Man... Hold da kæft, man. Ja, så kommer ind i... Jamen, jeg tænker, man er inde i... Det troede jeg ikke, du ville gøre alligevel. Ind og stille nogle spørgsmål. Jeg siger ikke, at vedkommende kan sidde med i halvanden time. Nej. Det var os. I introen med et par spørgsmål og sådan. Det kunne også være, at det var en dag, hvor du var hernede. I Årdal. Ja. Hvem med? Det snakker jeg med vinderne. Altså en dag en dag med dig. Eller hvad for nogle timer. Du melder simpelthen tid med dig. Hovedpræmie. Sindssygt. Så godt, Martin. Har I et bud, hvem jeg hentede? Nej, I har set det. Jeg har set Morten skrive det jo. Han afslørede det ikke så godt. Det var Serjan Radonjić, jeg hentede i... Så jeg kunne ikke sige hverken hej eller hallo, fordi han talte kun serbisk. Det er den legendariske deadline-dag med Helve og Trost og Serjan. Ja, præcis. Det var vildt nok. Ja, han rører også til Viborg, Ja. Er han lang? Er det en høj spiller? Kan du huske det? Nej. Han er mellemstørrelse. Langhåret, godt nok. Ja. Er han ikke det? Er han ikke langhåret? Jo, han er meget langhåret. Småfød og almindelig. Og langhåret. Præcis. Okay. Der er lige en sidste ting, jeg tænker, vi lige skal vinde. Og jeg starter over med dig, Simon, og så kan Skov få den. Og så skal vi ellers lige høre, hvem der skal med dig en dag i stedet. Den kommer nu, kan jeg se. Jamen, spørg du bare. Er det et fedt hold? Det er jo det er virkelig det handler om. Det er virkelig det. Det er lakmus. Det er lakmusprøve. Man kan være et godt hold, være et dårligt hold, være et fedt hold. Jeg synes faktisk, at det er et federe hold. Jeg havde jo sådan lidt... federe råhold. Ja, et federe råhold. Jeg havde jo virkelig nogle kvaler efter sommervinduet, hvor jeg kunne ikke rigtig... det lyder sådan lidt. Men jeg var ikke rigtig med sådan... Jeg synes, der var for mange lykkeridder, og jeg tror, jeg fik kaldt OB, Odense Globetrotters. Altså, jeg synes, det var noget mærkeligt noget. Og jeg kunne ikke...
Og det der med, man ville så gerne overbevise sig selv om, at de der korttidskontrakter, det var fedt nok, og de var også og Tyler Bury og Tyler Bury og Tyler Bury og hvad de er. Altså, Tony Topicio. Ja, altså, jeg troede ikke rigtig på det, og jeg har også sådan en... Nu skal de jo snart spille fodbold igen, og... Og det der med, jamen, da jeg sådan filosoferede over det, så er det jo sådan lidt, det er jo første skoledag igen, når vi skal til Viborg alle sammen og se Viborg. Vi skal alle sammen til Viborg. Så er det jo sådan lidt ligesom, hvis man er en, hvis vi nu var klasselærer og ja. ført en eller anden klasse op fra 0. til 9. klasse, ja. Så er vi måske, det ved jeg ikke, de er måske 5. nu. Eller ja. vi kender dem i hvert fald godt, og nu skal vi mødes igen, og nu skal vi lige se, hvor de er henne i deres. Sådan. Vi skal lige linke op med dem igen. Og det synes jeg, det er nemmere. Der var lidt for mange nye elever i klassen i sommer, til at sådan lige, jeg skulle bruge for lang tid på at komme med nu. Nu er der faktisk ikke sådan, jo, der er en ny keeper, og så muligvis en ny midtstopper, men ellers så er det jo sådan set kendte ansigter. Og det på den måde synes jeg, det er et federe hold, end da vi sad der. Ja, det synes jeg, det er. Og det er simpelthen ud fra sådan en, jeg ved, hvem de er. Ja. Og jeg har set dem spille. Og de er fodboldspillere alle sammen. Ja, og så synes jeg, noget af det der lotto-coupon, globetrotter-niveau, det er der lige skruet en lille smule ned for. Og så må man sige... Ja, så jeg synes faktisk, det er et okay fedt hold, og det er i hvert fald et federe hold. Skov? Ja, jeg synes, det er en god point, og Simon kommer. Jeg vil sige, jeg tror nok, jeg er også der, hvor jeg ikke... Jeg elsker dem ikke endnu, men det er lige så meget, fordi jeg mangler stadig at se, at vi har det nødvendige niveau. Som holder os til at få løst dem og gøre, hvad vi skal der. Så jeg vil meget gerne, jeg elsker dem, fordi det er et OB-hold, men jeg elsker ikke det der hold der nu. Det håber jeg kommer til. Jeg synes bestemt, der er nogle typer, som man godt kan komme til at elske meget. Men vi mangler også lige at få det set det sat sammen på en ordentlig måde. Ja. Rix? Jeg sidder sådan rigtig og stiger på det. Det er sådan, nu skal man ikke begynde at plukke, hvem man synes, der er de fedeste. Men altså, godt vælge to. Har nogle fede børn? Ja, det er jo muligt, og det er muligt at stille med flere end 11, hvor jeg vil sige, det er klart et fedt hold. Lige i øjeblikket, der, vi har jo lige konkluderet her i dag, at Kadri, han er jo i en afsked, formodentlig er han på hans afskeds sæson i OB. Turné. Ja. Ja. Det vil sige, at vi har en af de sidste mulige legender, tror jeg, i moderne, sådan den måde moderne fodbold kører på. Fed spiller, han giver sig. Vi kommer til at få alle de der slangehug. Al-Hartsen, lækker fodboldspiller. Tyskerne på midten kan jeg rigtig godt lide. Fede typer begge to. Så har du faktisk et episk forsvar. Muligvis også en afskeds... det er jo nogle episke typer. Helander er selvfølgelig sådan lidt... Er jo lidt sådan en slow svensker. Men det er også ikke sådan lidt stjernedrys. Ja, det er lidt, han er okay. Lidt mere på større historisk, ja. Men du har Ivanovic, kæmpe. Ham elsker jeg. Ja. Og du har Slotsager, det kan du ikke sætte. Det er jo... Det er jo mini-hø. Ja, det er det faktisk. Og så kan man sige, målmand, det ved jeg ikke noget om. Jeg ved, HC er der. Mm. Så hvis den anden ikke er god, så har vi HC. Og så kan man sige, bakkerne, jamen, altså jeg kan jo bedst lide Adelgaard, fordi han er så vild. Og så har du Mikkelsen, ham kan jeg nok også bedst lide derovre, eller gruppe. Gruppe har også lidt været sådan en lidt anonym, ikke sådan en, man kan mærke så meget endnu. Men altså i den grad jo et fedt hold. Du har også Dietzen, som er sådan lidt... spiller fra Haiti. Ja, altså Dietzen, det er også lidt en trullekong, ikke? Jo. Og så har du faktisk også en jænder, man nogle gange tænker sådan lidt. Og så noget et barometer, du altid melder ind på, du ved, smukke Jørgen. Er de flotte? Noget, vi ikke har snakket om, det er Kjermgaard. Ja, det er også, fandme også en flot fyr. Også der er en kvart brasilianer jo. Prøv at høre, han er jo en lækker... Prøv at se, han begynder at score på... banen, så scorer han jo alle steder ham der. Fordi, prøv lige at se en makker. Høj, flot, det hele. Hvis han kan bare lige kan få lavet et par basser, ikke? Så har du, når du har fingre, der kommer ind. Han er sådan, han virker jo indebrændt, når han starter, når han er skiftet ind. Han er altid hissig. Han har de der huller ved læggene. Han har huller ved læggene. Ja. Selvfølgelig er det et fedt hold, fordi det er et OB-hold. Så selvfølgelig har vi et fedt hold, og jeg har præcis som dig, Skov. Jeg synes, det er meget godt sagt. Det er et hold... Vi vil gerne elske dem. Du får ikke 3 år med samme hold længere. Så du får ikke, det bliver svært om 10 år at kigge tilbage til at samle gruppen, ligesom vi sad på til traditionsfesten, så kom de sådan i grupper, ja, præcis. Så det var sådan, nå, det er holdet. Det er jo simpelthen så flygtigt nu. Ja. Men lad os nu, i den her runde har jeg ikke noget ondt at sige om Bjørns vanvids transfermølle. Den er jo justeret, som jeg havde drømt om. Så nu kan vi jo rent faktisk kigge ind i, at vi efter sommerferien kan stille med, lad os sige, 9 af dem her.
Ja. At dem, vi forventer, kunne være en startopstilling nu, de, der kunne godt være ni af dem her, der bliver. Ja, altså den nye målmand, Myhre, og så kunne det være, at det er Gomes, Ivanchevic, Helander, altså, nu er lidt realistisk, ja, ja. Nej, ikke Helander, ved han. Slotsager bliver selvfølgelig for længere. Slotsager, Ivanchevic og Gomes efter sommer. Adelgaard slår, kæmper lidt med Morgensen. Du har alle vores baks, kunne godt blive der, højre baks. Køler. Ja, Jenner kommer ind, som bliver ny. Al-Hajj kommer mere ind på midten. Nu bliver selvfølgelig Kjerm Gård Finger og en ny angriber. Så har du, så kan du begynde at sige, men de har lært hinanden at kende, så kan vi også godt begynde at snakke om, at holdet bliver bygget op over for år. Det er jo det, der har været den store udfordring. Præcis. Så det var bare, fedt hold. Jo. Fedt hold. De skal ikke rykke ned. De skal så er det ikke et fedt hold, jo. Præcis. Så er det så er det ikke et fedt hold. Nej, så er det jo et trælshold. Ja, det er det ikke. Altså. Det var også et fedt hold, det der rykker sidst. Det var det faktisk. Det var faktisk et legendehold. Vi har en vinder af Radonjic-kvidsen, der skal ned på besøg i studiet. Lars Andersen. Og vi har kontaktoplysninger på alle. Og de får besked, og vi holder dialog i næste. Anette til Lars Andersen. Ja. Gæst i studiet. Ja, men det tæller vel godt, ikke det? Jo. Der findes jo en stor statistik, gør det ikke det? Jo, det er rigtigt. Der kommer Lars Daniel Lærke Ramming. Han har en statistik over alle de medvirkende og alle optrædende, de har. Og Lars Andersen, han kan jo begynde at overveje sin Høgh og Hemmingsen. Det kunne være, det var det, at han kommer ind og får lov at levere en Høgh og Hemmingsen. Ja. Det er præmien. Ja. Okay, vi holder den ikke til midnat, så hvis der er et spørgsmål, så er det nu i tråden, eller så altså, pakker vi snart sammen. Ja, men I for... Fire timer siden. Der nåede jeg en breaking på sponsor. Ja. Fordi vi siger jo tak til tømrerfirmaet JM og til Albani, der er partner på udsendelsen. Så siger vi tak til Energi Fyn og til Stål Coaching og til Storms Pakhus, som jo også er partner på Stemmer for Ådalen. Mm-hmm. Så byder vi velkommen til faktisk to i familien. Nej. Det ene, det er nogen, der skal være med til at uddele månedens Viggo og månedens spiller. Stål Coaching har jeg jo nu, men der bliver kontaktet af nogen, der hedder Fablewood, som laver sådan nogle træfigurer. Ja, sådan noget, de vil gerne donere, de har doneret et lille beløb, et fint beløb, mange tak for det, og så vil de gerne donere nogle figurer, som vi kan give til spillerne, præmien til månedens, Viggo, månedens spiller. Så det er Fablewood, som man skal gå ind og købe nogle træfigurer hos, fordi de er partner på Stemmerfordalen. Og så er der en lokal virksomhed, som mange vil kende. Vi kan sige et bogstav hver. Ja. O. B. B. C. Ja, præcis. Lige præcis. Fitnesscenteret OBBC bliver partner på Stemmer for Ådalen hele foråret i vores nedtagsudsendelser. Det er faktisk Man of the Match-kåringen. Vi skal ikke kåre Man of the Match, men OB's stærkeste, selvfølgelig. Ja, hallo. Eller hvem der, og så kunne man måske også sige, og hvem trænger så lige en tur ned at træne? Ja. Det kunne man jo også komme ind på. Til Anders, OBBC er jo et legendarisk fitnesscenter. OB's fitnesscenter. Både OB fitnesscenter og Odense fitnesscenter. Og jeg kommer til på web i næste uge med ud, der kommer nogle fordele for lyttere. Man kan komme ned og få en gratis måneds medlemskab. Andre gode sager. Man kan møde mig nogle gange. Skov har meldt sig ind. Jeg har været der 3 gange allerede. Ja. What? Yes. Jeg har også meldt mig. Du skal ikke træne, præcis. Det bliver grimt, hvis du bliver stop. Og nu har jeg ikke en støvsuger med, men det er jo næsten konfettirør hver din, jeg gider simpelthen ikke at skulle samle de der strimler op bagefter. Så, men det var jo en transfer, vi kunne breake her til aften. Ja. Det er, at vi har flere med i familien her, og dem er vi glade for at få ombord. Så tak for det til alle, der støtter Stemmer for Ådalen. Også jer, der er medlem af Klub SFO. Tænk jer at tale i 3,5 time uden at sige, at man kan støtte os. Ja. På obestemmer.dk/støt. Folk har støttet meget ved at være deltager i aften. Ja, og vi har haft, på et tidspunkt var den op på over 600 seere, og det er simpelthen fedt at have de aftener her, hvor folk kigger med. Ved du hvad, jeg glæder mig rigtig meget til i år? Jeg glæder mig til, at vi skal have vores udsendelse ned ved banen 1. Ja. Det er de der to gode dage, de kan trænge ned. Det er også det, hvor table of hope. Det er, hvor man ikke har tøjt på table of hope. Lige inden vi begynder den første kamp i ligaen, eller efter kamp 1 eller sådan noget der, så ser vi det, og det er varmt, og man kommer græs, og man skal nedlægge det hele. Simon er presset på solen. Ja, lige præcis. Jeg skal have plads i skyggen. Og vi skal altid optage, enten efter OB har lavet et eller mirakel, eller de er brændt sammen. Ja, der er to energier. Enten har de vundet ud over Brøndby, eller så har de tabt meget skuffende 3-1 til en eller anden på hjemmebane. En oprykker. Det er det, der ligesom. De er jo, det er jo, hvad hedder det, den mest lyttede udsendelse i
2023, det var den der sidst vi var i Ådalen efter Brøndby, ja. Efter sejren over Brøndby. Og hvor Bas kommer over. Bas kommer over, Bjørn kommer over, ja. og vi laver også interview med Charlie bagefter, fordi vi skal lave magasinet, ja. Hvor Charlie jo siger, skal vi kalde dig Hornemann eller Nuk, eller hvad hed? Det er bare Charlie. Ja. Og hvor han lige havde lidt af en brandkamp også. Og, ja. Ah ja, og så gik han ned og snakkede med de der børn der bagefter. Præcis. Ja, det var så fedt. Nå, ja, men det bliver godt. Det glæder mig til. De to dage, vi må lige finde ud af, hvor det er. De to dage, det godt være, at de kan træne der. Så vi krydse kanalerne. Ja. Jeg ved ikke, om det bliver mig, eller... Ja, det kunne godt blive juli, jo, faktisk. Jeg synes, det skal være der, hvor der er Table of Hope. Ja. Altså inden sæsonen. Nå, på den måde. Ja, okay. Altså, så det skal være juli. Ja. Hvor man ser frem mod første division og sådan noget. Ja. I happy note. Nej, det synes jeg ikke. Det var ikke at dyrke den lyset, det der. Vi ser frem mod Europa League. Den happy note er jo, den happy note er jo for mig, at de skal spille fodbold lige om lidt. Ja, det var det, vi snakkede om lige før udsendelsen. Det er meget kort tid. Ja. Ja, 14 dage. 14 dage. Og alt det her transfer og tilgang og afgang og målmandskabaler og alt muligt. Lige om lidt. 14 dage. Så står vi op på et udmærket, fint nok, Superliga-stadion, og pisfryser i Viborg, og det er jo det, det handler om. Og har vi det værre, Christian Nyander Lerbæk her, har vi det værre, end de har i Randers? Overhovedet ikke. Okay. Men det er der mange grunde til, også det med den jord der. Ja, det er det. De har det værre i Randers. Det er helt skrevet for dem der. Ja. Sådan er det. Spændende. Vi siger tak, fordi alle kiggede med. Tak til alle de partner, jeg sagde lige før, især tømmerfirmaet JM og Albani, ja. Som er vores allermest trofaste loyale partner, der har været med hele vejen de sidste par år. Og tak til jer tre. Det var hyggeligt. Ja, det var det. Simon Wortmann, Peter Brix, Morten Skov. Tak til Ryan og Andreas i teknikken. Fornøjelse. Stærkt arbejde. Fornøjelse, gutter. Ja. Godt, jo. Og tusind tak til alle jer, der har... set med på YouTube og Facebook i løbet af aftenen, og lege med i vores fantastiske quizzer. Og tak til jer, der hørte jer som podcast i løbet af de næste par måneder. Det er en lang løbetur. 3,5 times podcast. Det er 2,5 asser, Martin. Det er kun asser. Ja. Ja, men det var det hele. Vi siger tak for i dag. Jeg smider lige en jingle på, og så lukker vi stille og roligt ned. Ja, jamen, det bliver den store. Godt. Det er så godt, du forbereder på det. Fortsæt, baby. Hej, hej. Sov godt. Ja, sov godt. Sov godt, ja.